Men hvad værre er det her, Morten Messerschmidt nu går rundt og anmelder inden for det kongelige teater, uden overhovedet at se forestillingen. Er han blevet anmelder? På Berlinske, der kan hver amatør jo komme ind efterhånden. Om man er erhvervsleder eller ja, politiker eller et eller andet, så går de par ud og anmelder noget. Det er jo Jakob Sten Olsen og Morten Messerschmidt, der er ved inde og se Maskerade. Nå, Holberg. Okay. Og hvad siger han Maskerade. Ja, han synes, det var noget lort, og det er jo fint nok at sige det, men man bliver nødt til at blive. Ja, man kan ikke gå i pausen, når man anmelder. Det er simpelthen for utroværdigt. Du stod jo også igennem hele... Jeg stod igennem hele, ingen panik, du. Ja, ja. Sissel, vil du ikke være venlig at ringe til Morten Messerschmidt? Hvad, skal du ringe til Morten Messerschmidt? Ja, jeg skal ringe til Morten Messerschmidt. Sissel, vil du være venlig at ringe til Morten Messerschmidt? Okay, jamen, er det nu, eller hvad? Ja. Okay. Skal jeg bare gøre det? Ja, ja. Som er der en blodhund og en... Tag den nu. Dansk misbrugsbehandling, det er Jan. Og, nej, undskyld, det må være forkert nummer. Beklager. Hej, hej. Ja, hej. Det er altså... Du skulle se dig selv i ansigt. Hvad foregår der her? Hørte du, hvad det var? Det var Jan. Det er dansk misbrugsbehandling. Hvad er det, der er så morsomt? Nej, det er altså, det er, jeg glæder mig Sissel, så meget til. Du skal trykke de rigtige numre ind, og jeg beder dig. Det gjorde du også. Det gjorde du også. Fordi han er i vores telefonsystem, så valgte jeg bare Morten Messerschmidt. Ja, ja, jeg har altså ventet på det her i lang tid. Hvad foregår her? Jeg har gået og glædet mig sådan, til du skulle ringe til Morten Messerschmidt. Hvorfor fordi, har du det? Ja, fordi jeg har indkodet dansk misbrugsbehandlingscenter ind i stedet for. Hvorfor har du det? Okay. Nej, hvad er det her? Er det en eller anden dårlig spøj? Ja. Hvad så, når der skal ringes til Morten Messerschmidt? Jamen, det har du lige prøvet jo. Jamen så altså, til... hvad hvis man skal have en udtalelse fra Morten Messerschmidt, så får man en udtalelse fra Jan fra Dansk Alkoholmisbrug? Ja, ja. Men det var en practical joke jo. Okay, lad mig lige forklare. Det var fordi... altså, jeg synes, det var meget sjovt. Det var for, at jeg ville... altså, jeg brugte det som afsæt. Så kan du måske lade være med at sidde der og fnise som en japansk skole. Jamen, jeg kunne ikke lade være. Mens jeg bliver ringet op. Undskyld, jeg kunne ikke lade være. Men det er fordi, jeg vil bruge det til at tage afsæt. Det er regel nummer et i en practical joke. Som jeg gerne vil tage med jer. Eller faktisk egentlig kun dig, Kirsten, for Sissel arbejder. Altså, da jeg fik lavet en afstøbning af Preben Christensen afhugget hoved, og lagde det inden for døren, inden hos Søren og Prebens sommerhus, så var det jo ikke sådan, at jeg gik med Søren hele vejen derop og fnisede som en japansk skolepige. Ej, så nåede jeg det fuldstændig. Det var da lidt uhyggeligt, faktisk. Ja, det var meget uhyggeligt. Troede han på det? Ja, jo lige et split sekund. Jamen, han har været fuldstændig traumatiseret, hvis han har set. Ja, traumatiseret, smarmatiseret. Altså, han har så det og skreg. Du ved, som de kan, ikke? Du ved dem det. Så, helt. Altså. Men han lavede en tilbage på mig. Fordi pludselig, mens han står der, som han har fået øje på, at det var, hvad det var, lavet af. Så tager han til det og losser den ordentlig en. Den flyver hele vejen ind igennem entréen og ud igennem de blueindfattede ruder. Okay, ja. Ja, men det... Ja, det var måske ikke lige på det niveau, jeg havde forestillet, men det jeg faktisk bare brugte det til at tage afsæt, en debat til at tage afsæt i, at vi skal jo have... Eller dengang, jeg havde puttet kløpulver i Ulla Terkelsens dyne i Cairo. Jamen, det var ikke... Du skulle se en være igennem til Borg Læge Skammelsen. Det man skulle tro, at hun havde svamp i underetagen. Ja, det er fordi, det snart er december. Og jeg havde forestillet mig, at vi i år skulle... Tak, jeg kan kalendermåneder. Godt. Jeg havde forestillet mig, at vi i år skulle prøve at have drillenisser. Og så vil jeg bare lige bruge den her lille practical joke tror, som et afsæt til, til at tage en debat eller anden om dukke med hjem til Dalkas Boulevard og skrive en udførlig logbog over hvad den har lavet af drillerier hjemme i mit hus, som er ved en eller anden. Nej, nej. Tilfredsstil din syge nisse fantasi. Så kan du godt tro om igen. Høre, det er bare for at skabe lidt rar, sjov julestemning på redaktionen, og så kunne vi være drillenisser for hinanden. Det er bare, altså det skal bare være et lille stille grin i nyerne, altså. Og det behøver ikke at være, at man laver sådan nogle grove ting, som for eksempel ja, det med hovedet der, eller sådan noget, det er slet ikke det, er slet ikke det, jeg er ude i. Men også, at man også godt kan køre søde ting for hinanden. For eksempel
Køb nogle pebernødder. Køb nogle pebernødder. Ja, altså, stille en skål frem med pebernødder. Er ideen ikke, at man skal lege nisse her? Jo, jo. Og så, altså, der er jo både søde nisser, og der er drillenisser. Og så, så en dag, der kan man for eksempel sætte nogle pebernødder frem. En anden dag, der kan man skrue en pæreløs i lampen, så den anden tror, at lyset er gået. Du retter dig. Hvad bliver det næste? At nogen skriver og skruer låget på peberpøsen fri. Ja, det er jo simpelthen, det er jo madspild, hvis... men altså, det kunne for eksempel være, hvis man lavede en lille småkage med noget chili i, for eksempel. Og så sagde man, jeg har bagt brunkager. Mm. Hvad skulle du ikke have en, og så er der chili i. Mm. Så i det lav, tænker jeg. Nu vel. Jamen, skal vi gøre det? Er du sikker på, at du var ned den vej her? Jeg er du sikker på, at du vil have jer din drillenisse? Du ved godt, hvordan man finder en sted nissenavn, ikke? Hvordan finder man sin nissenavn? Er du overhovedet klar over det? Ja, ja, det er da godt klar over. Det er jo, det er jo ens navn stavet bagfra. Det er det nemlig. Det ved alle da. Nå. Og hvad så? Er du klar til at tilgribe den næste trick her, kommer efter dig? For jeg kan godt sige dig, at jeg har gjort en hel besætning kørehalt. En gang. Ej, men altså... altså, nu skal du da ikke tro, at jeg er... Nå jo, men nisserne boede jo på gårdene og gjorde dyrene halt. Hvis det var, at man ikke havde fået grød den pågældende morgen. Jamen altså, nu skal du heller ikke... Det var meget i koderne, de kører heller ikke at fortælle dig. Ikke... Efter sådan en december måned. Dem, der har overlevet juleslagtningen, selvfølgelig. Mm. Nu synes jeg heller ikke, du skal undervurdere nissen Sumsar. Den frække julenisse Sumsar. Så altså... Fint. Jamen altså, hvis du er frisk på at drille nisse, så... Det kan vi godt. Godt. Og ja, men så skal vi give hånd på det, da. En nisse giver aldrig hånd. Nej, det ved jeg da godt. Nå. Jeg vil bare se, om du hopper på den. Det? Ja, for jeg vil se, om du hopper på den. Nå. Fint. Godt, så har vi drille nisser. Mm. Sissel, så synes jeg... Du kan få fat i min romtøjde body, tak, Sissel. Jamen, jeg har jo stillet en frem til dig. Nå, gud. Er det, jeg sidder og drukker? Ja, kan du ikke smage det? Nej, jeg troede da, det var et glas farvet vand. Ærligt talt. Har du smalt tommelfinger, kammerat? Ja, jeg kører med 3 tommelfinger. Det er ikke nok. Så må du prøve med 4. Vi kører. Ja. Og nu. Preben og Søren synes, jeg bor så pænt. Hvad, du sidder og googler, Rasmus? Det var første gang, de var hjemme med mig i går. Og det er sjovt at tænke på, at jeg altid er hos dem. Men så tænker jeg, nu må de da se, hvordan, ja, hvordan sidder jeg? Hvordan sidder jeg derhjemme? Hvad er der? Er du inde og kigge på kødnål? Nej. Hvad så? Jeg er inde og kigge på edderkopper. Inde og kigge på edderkopper? Ja, hvad er det for noget? Men jeg tror simpelthen, jeg har... Skal du have en ny edderkop? Nej, jeg skal sgu da ikke. Jeg er bange for, at jeg har en, en brasiliansk vandreedderkop hjemme hos mig. Nå, hvordan er den mund kommet ind? Jamen, jeg havde bestilt nogle varer på nemlig.com. På nemlig.com? Ja, og så var der sådan en bananklæs. Som deler fødevarer ud i hovedstadsområdet. Ja, men så løfter jeg bare sådan en bananklæs op, og så ryger der sådan en puppe ned på køkkenbordet. Men den er tom. Åh. Oh. Og så pludselig ser jeg bare sådan en edderkop løbe hen over bordet, og så ned bag radiatoren. Der var ikke... Altså, der var ikke mere end... Altså, på størrelse med 5 kroner eller sådan noget. Nå, ja, ja. Så jeg tænker, at den måske lige er kommet ud af pum, jeg ved. Men de er da altså, heldigvis ikke giftige. Jo, en brasiliansk vandrede godt, den er nemlig giftig. Nå. Hvad er det, der er så morsomt? Hvad er det, der er så morsomt? Ja, det ved jeg da heller ikke. Du sidder med et stort smil på. Nej, overhovedet ikke. Det gør du da. Nej. Det er sgu da ikke sjovt, hvis jeg har en giftig edderkop inde i mit hjem. Med 2 børn? Ja, det er sgu ikke noget, jeg siger for sjov, du. Nej, pas på, I må ellers huske at tjekke skoene derhjemme. Jamen, det har vi da også tænkt os at gøre, men det, altså, jeg ved ikke, om man skal ringe efter noget skadedyrsbekæmpelse og sådan noget. Ja, ring endelig efter det. Hvad, altså? Du har ikke noget med det her at gøre, hva'? Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Det er helt 100% sikkert ingenting med det at gøre overhovedet.
Altså, for vi er jo ikke i december endnu. Men tigrisen Netriko måske er... Det mener du simpelthen ikke. Er det drillenissen? Hvad? Er det drillenissen, der har været på spil? Jamen, jeg har ikke hørt fra Tigrid Netrik hele eftermiddagen i går. Men jeg har hørt, at hun har reddet penge til at bestikke en nemlig chauffør. Så du har lukket en gift? Det sidste, jeg siger til hende i går, det er, at hun tager ud af indkørslet hjem på Dalgas Boulevard med en ordentlig nissehue på og kører ud i aften omkring kl. 19. Hvornår får du leveret varer, nemlig? Altså, Kirsten, det er december måned, vi har drillet nisser. Altså, vi havde da en klokkeklar aftale om, at vi gik i gang med et drillenisseforløb. I går, der vedtager vi, at vi skal have drillenisser i december måned. Jamen altså... Men prøv at høre, det er jo langt over drillenissestregen, det der. Som så... du driller da mig i går? Ja. Da jeg skal ringe op til Morten Messerschmidt, så går den ind til en eller andet. Det er usmageligt. Det er jo en practical joke. Det er rigtigt, at jeg får at starte en debat om, hvorvidt vi skal have drillenisser i december måned, laver en lille præ-nisse-joke. Men det er altså ikke... Hvis du ikke kan tåle mosten med Tigrid Netrik, så synes jeg simpelthen, at Sumsar skulle skide af helvede til Tigrid at finde en børnehave, hvor du kan være drillenisse. Altså, når man driller, så driller man. Jamen, prøv at høre, det er jo ikke sådan, at jeg altså, i gamle dage kunne nisserne jo finde på at brænde hele høllofter af. Kornsiloer. Ja, men prøv at høre. Brænde hele besætninger ind, hvis de ikke fik grød. Det er ikke sådan, at du skal undervurdere drillenissen som så. Det kan jeg godt fortælle dig. Jamen, det gør jeg da så. Altså, jeg kommer ikke til at give mig i den her. Nå. Men altså, hvis du lukker giftige edderkopper ud i mit hjem, så vil jeg måske sige, eller ikke dig, men altså Tigrid Netsik. Hvis Tigrid Netsik render og lukker giftige edderkopper ud i min lejlighed, så vil jeg nok sige, at man måske er lige over stregen. Altså, så skal vi måske åbne lejen op, så der er mulighed for, at Tigrid Netsik kan få sådan nogle andre drille også, måske. Og udvide drillenissematrix. Ja, altså, nu foreslår jeg bare noget, men altså, at vi kunne jo også spørge en person som Speaker Allan, om han har lyst til at være med i drillenisseordningen. Bare så der er lidt flere til at modstå Tigrid Netsiks drillerier. Du skal ikke misforstå det. Jeg troede man havde en at drille. Jeg troede, man var drillenæs for én person. Ja, men det er også rigtigt. Men så laver vi en lodtrækning, og så finder vi ud af, hvem Tigrid Netsik er drillenæsse for. Nå, jamen altså, hvis du kan få spikkerne med på det, så er fint med mig. Jeg er ligeglad. Altså, Tigrid Netsik er ikke bange for hverken at blive drillet eller drille nogen. Nej, men det er Sumsar heller ikke. Og Sumsar er altså også en rigtig... og finde som drillernis. Det kan være, der ligger en pebernød i min carport. Jamen altså, hvad må man gøre ved det? Ej, ikke din carport, men måske din sko, ikke? Eller to, eller flere. Der ligger tre pebernødder i min sko en dag, hvor jeg står op. Hvad må man skal gøre ved det? Det er jo bare noget, jeg sidder og finder på nu. Jeg kan jo godt finde på noget vildere, hvis det skulle være. Hvad kunne det for eksempel være? Det gider jeg ikke sidde og afsløre her. Men det kunne være, at der... Din rom var byttet ud med vand. Så det var der i går, der puttede vand i min rom? Nej, overhovedet ikke. Men så sirup. Det er lige meget. Vi ringer til Allan. Det er forskel på sirup og rom. Hvad er det for noget vrøvl? Skal jeg ind til Allan? Ja, tak. Nala, drillenissen Nala. Nala. Nå, jeg begyndte at høre julemusik allerede. You gave it all. Så er der ham, der synger med. Nej, det var George Michael, tror jeg. Allan? Vi har jo mistet en af vores store sanger.
Dmitri Vostovsky. Død af en hjernesvulst. Nå, hvad har han lavet? I dag. Hvad han har lavet? Eugene Onegin. Fantastisk. Jeg så ham, da han debuterede i Venedig. Ja. Han er fantastisk baritonsanger. Og Rigoletto har sunget Figaro i Barberen i Sevilla. Nå, nå, nå. Fantastisk, ja. Brillant. Ja. Man er simpelthen svulst på størrelse med en appelsin op i hjernen. Ja, ja, men George Michael er også død. Allan! Ja. Er snift pulver op igennem næsen? Allan! Kan du prøve at råbe mig op en gang? Allan! Allan, det er Kirsten Birgit her. Men han kom jo til et Met Gala. Som en overraskelse her i maj måned, og har en allermest syg, ja, sang. Ja, det var faktisk også fra Rigoletto. Ja. Han sang den. Han blev jo en kæmpe stjerne, da han stod og slog Prince Abel i Cardiff Singers of the World tilbage, okay, i 1989. Ja. En lille knøs opvokset i Sibirien, ikke? Mm-hmm. Som pludselig kommer ud med sin fantastiske baritonstemme. Sølvreven, som jeg kaldte ham. Han havde et helt hvidt hår, nærmest som en af de her gamle Targaryens. Nå, ja, ja. Ikke, ja, helt kredvidt hår. Ja, ja. Han ville passe perfekt på en drage. Ja. Det ville han også. Jeg tror, han vil være færdig. Allan! Så råber vi på en gang. Vi råber i kort, ja. Ja. Nå. Sissel, du må også gerne lige prøve. Ja. Okay. Allan, er 3, du der, Allan? 2, 1. Allan! Bliver du forskrækket, Allan? Glædelig jul, Allan. Du er meget teatralsk. Det lyder også som en val, der åbner sit åndehul. She blows! Som de siger i de gamle valfanger romaner. Blandt andet Moby Dick. Jeg ligger her og mediterer til det her julemusik. Så er der pludselig nogen, der råber højt. Jamen, du tager vel din telefon, ikke, Allan? Ja, der må da have rullet rundt eller noget. Jamen, det gør du så ligesom hver eneste gang, vi ringer til dig. Allan, du skal ligge. Nå, jamen, jeg ligger der og ruller rundt. Det er ikke sådan, man mediterer, Allan. Man ligger ikke og ruller rundt. Nej, man ligger og mærker, hvordan man er rodfæstet til jorden. Hmm. Det kan være, det derfor, det ikke virker så. Ja, ærligt talt. Hvis du ligger og slår koldbøtter på dit stuegulv, så er jeg overbevist om, at sådan kan man ikke meditere. Nej, altså, jeg ligger mig ligesom altså med hænderne ned langs kroppen, ikke? Og så fødderne helt strakt ud, sådan, ligesom om, det er sådan nogle gange, jeg faktisk oplevet, at det går i kramper, det er lidt irriterende, mine lægmuskler, altså. Og så ruller jeg ligesom bare rundt, ligesom man ruller nogen ind i et tæppe, for eksempel, ligesom sådan en, ligesom sådan en pølserorn, man bliver rullet ind, så man ligesom pølsen, ligesom omrullet af dig, ligesom sådan en, Ja, vi forstår billedet, Allan. Og så ruller jeg ligesom bare rundt, fra den ene side til den anden side. Som en croissant? Sang er vel i princippet lidt smule bøjet, lidt halvmåneform. Jeg prøver at være et bloklys. Nu er det ikke, fordi jeg vil ind i en pølsehorn. Ja, men sådan en helt cylinderform. Ja, okay. Mm. Nå, ja, men... Har I brug for nogle speaks? Nej, ikke som sådan. Vi ringer bare lige for at høre, om du vil være med i en lille drillenisse-leg. Mm. Mm, ja, det vil du gerne. Hvad er det for noget? Nå, men vi har besluttet, at vi vil have drillenisser her på redaktionen i december måned. Og vi tænkte, at du også skulle have mulighed for... Nej, det bliver effektiviseret nu. Nej, nej. Jo. Nej, det gør det altså ikke, Kirsten. Jamen altså, man kan ikke invitere nogen med til en drillenisseleje, og så pludselig begynde at stille betingelser for, nej, hvornår... Jamen okay, fair nok, men Nala har et drill i sig. Fordi vi har haft et drill hver. Nala? Ja, det er dig. Det er dit drillenisse-navn. Fordi det er dit navn, stavet bagfra. Det er sådan, man finder sit drillenisse-navn. Nala. Altså, jeg er opkaldt efter hende løven fra Løvens Kong. Du er ikke opkaldt efter nogen, Allan. Det vi gør, det er, at vi tager dit navn, og så vender det om. Altså, forfra bliver til bagfra. Det er svært at forklare. Og bagfra bliver til forfra.
Altså Allan, A-L-L-A-N, N-A-L-L-A, Nala. Jeg har faktisk glemt fuldstændig alt om hende. Hvad? Nala. Fra Løvenes Konge. Hun havde fuldstændig perfekt og naturlig makeup på. Det ved ikke, om I kan huske. Altså, jeg har sådan tænkt på, hvis jeg nogensinde skulle have en eyeliner, så skulle det være fuldstændig som hende. Løven? Ja. Altså, den tegnede løve? Ja. Havde make-up på? Perfekt og naturlig make-up på. Men se film igen. Hun har fuldstændig perfekt eyeliner. Ja, det kommer da an på. Er Løvernes Konge en Pixar-film? Nej. Det er fordi John Lasseter der, han er jo blevet anklaget for sexikane. Hvad er det med Arlen at gøre? Nej, det er noget med Pixar at gøre. Hvis det er en Pixar-film, så kan vi bare ikke se den. Det er en Disney! Ja, det er en Disney-film. Jeg kunne ikke huske, om det var en Pixar. Fra 1994. Ja, ja, men det er bare fordi, vi boykotter jo Pixar nu. Hvad? Hvorfor? Jamen, fordi han har gået og... Hvem er vi? Jamen, altså alle os mennesker. Alle jer mennesker? Hvorfor? Fordi John Lasseter har hvad? Jamen, han er jo blevet anklaget for sexikane. Han har gået og græmset på de ansatte og kysset dem. Altså, de kvindelige ansatte. Siger hvem? Jamen, det... Er der nogle anklager fremme? Så kører det igen. Ja. Det gør og det faktisk. Og hvad så? Nu vil du ikke se nogen Pixar-film? Nej, ikke hvis jeg kan blive fri. Så jeg må holde den til, altså hjemme hos os selvfølgelig holder vi den til Frozen primært, ikke? Altså alt, hvad der har med Disney at gøre, okay. Pixar, ja, altså, det sorterer vi ud. Der er ikke noget computer, men okay, ikke... måske, jeg tror, de der knuger, når de løber, måske den der evnesvage hyæne. Ja, jeg havde glædet mig til at præsentere Lili for op på et eller andet tidspunkt, den går så ikke. Der må vi jo så finde... Men du kan heller ikke se Frozen. Jo, det kan jeg, det er jo Disney. Ja, men i den tid, hvor den er lavet, var John Lasseter også formand og chef for animationsafdelingen i Disney. Er du sikker? 100. Ja, det er jo ikke så godt. Vi har jo, for helvede, vi har meget merchandise. Håndklæder og... Det er både fjorsen-penalehuse og fjorsen-rygsække. Og fjorsen brætspil, og fjorsen blyanter under tøj. Tegneblokke. Og fjorsen tegneblokke, ja. Og fjorsen prinsessekrojoner. Og fjorsen isbakker. Og fjorsen madkasser. Og fjorsen t-shirt. Også det. Ja, desværre. Så er det ude det hele. Ja. Jeg går ud og smadrer min karskop med det samme. Nå, Allan, det var faktisk ikke derfor, vi ringede. Vi ringede... Hvad? Skal jeg bare smide min karskop her ud over min altan? Ja, det bliver du nødt til. Gør du bare det, Allan? Nå, det var ikke derfor, vi ringede, Allan. Vi ringede faktisk med en hyggelig juleleg. Vi vil høre, om du vil være med i vores drillenisseordning. Det er indtil videre, som så, Tigrip, Netrik og Nala. Som så, det er Rasmus. Ja, det er mig. Kan du så gætte, hvem Tigrip Netrik er? Er det en egyptisk... Nej. Du skal vende det om, Allan. Ja, prøv at vende... Tigrip Netrik. Start med Tigrip. Det lyder... Er det en fugl? Det er mig. Kirsten Birgit. Er du en fugl? Allan, det er mig, der er næsten Tigrip Netrik. Altså, hvor... Ignorer det, Allan. Fuldstændig. Navnet er måske ikke det vigtigste, men det altså, har du leget nisseleg før? Drille nisseleg? Hvad? Nej. Du skal finde på sjove og spøgefulde små practical jokes. Ved du, hvad en practical joke er, Allan? Det er for eksempel, ja, hvis man tager en giftig edderkop og putter ned i en klasse bananer. Ah, det er det ikke. Men det er for eksempel, hvis du... altså, nissen kan jo også godt gøre søde ting. Det skal vi også lige huske på, ikke? Jamen, godt, hvis den får grød. Ja, det behøver vi ikke. Jeg synes, vi skal sige, at hver anden dag gør nissen noget sødt. Ja, det er for noget vores. Det handler om, hvordan nissen bliver behandlet. Jeg kan sagtens slå en hel dyrebesætning ned. Det er ikke noget problem.
Hvis jeg ikke får min grød og min nellikefyldte appelsiner, okay. Så bliver det værst for dig selv. Fint nok, så siger vi til Gribnetzik, har det sådan, men drillenissen Sumsar er altså sød hver anden dag. Så må du finde ud af, hvordan din drillenisse er, Adam. Men det, du skal gøre, det er, at... ja, det kan for eksempel være om mandagen. Du skal ikke finde på det for ham. Hvad? Du skal ikke finde på det for ham. Han må selv finde ud af det. Jamen, okay, forstår du konceptet så, Allan? Nej, forstår du konceptet? Hvis det har noget med wrestling at gøre, så gider jeg ikke. Det har ikke noget med wrestling at gøre. Allan. De der navne der, det lyder bare som sådan wrestling. Jamen, prøv at se bort fra navnene, Allan. Du skal tænke på drillerierne. Vil det være nemmere, hvis du bare hed Allan så? Du kan sagtens hedde Allan så. Det gør jeg jo. Jamen, Allan, okay, så... det er endnu værre. Allan, du skal forestille dig, at du er en drillenisse, der hedder Nala, som finder på sjove og spøgefulde practical jokes. Drop det med navnet. Det forstår han simpelthen ikke. Men det kan ikke være rigtigt. Skal jeg? Ja. Allan, kan du forestille dig at lave en practical joke? Har du set en julekalender, Allan? Ja. Ved du, hvad en nisse er? Du kender nisserne. Ja. Ja. De kan jo finde på at lave sjov med folk, ikke? Mm. Det skal du prøve at gøre. Mm. Nej, altså, forstår du det? Ja. Og hvad det er en leg. For det? Det er en leg. Nej, du får ikke noget for det. Det er ikke et arbejde, Allan. Det er julehygge. Julehygge? Ja, det er ikke et arbejde. Det er ikke en arbejdsrelateret opgave. Det er i al venskabelighed, Allan. Naller. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Hvad er det, der er sket? Ja, det kan man ligesom godt selv se, ikke? Jo. Jeg synes bare, det er meget. Jamen, det synes jeg faktisk også. Jeg går ikke ud fra, at du har noget med det at gøre. Nej. Hvorfor skulle jeg det? Nej, men det siger jo også, at du... Altså, jeg styrer jo ikke det der. Nej, jeg synes bare, det er måske lige i overkanten, det her. Hvad vil du gøre i mit sted? Jamen, lad være med at gøre det, for det første. Jamen, nu er vi jo gået i gang, ikke? Bjarne Kordon bliver ny chef for den det bare... Jeg synes, det er meget også at møde op på børsen, har I hørt det? På arbejde. Mm. Ja, men jeg er heller ikke sat. Bjarne Køjdom bliver ny direktør og chefredaktør på børsen. Hvad giver I mig? Ja, hvad giver du mig? Hvad giver du mig? Sissel, har du lukket nære mig herind? Hvad er dog det for noget? Hvor taler du flot dansk? Men han har jo lukket sig selv herind. Han? Altså... Nu spørger jeg bare en gang. Gud, hvor du koldsort. Men det er da kun i ansigtet, du har da helt hvide arme, så vidt jeg kan se. Mm-hmm. Er du en form for mulatto? Ja, det ved du sikkert bedre, end jeg gør. Jeg vil gerne lov til at spørge dig. Skulle jeg vide noget om det? Jeg har travlt med at analysere situationen, Kirsten, omkring Bjarne Corydons nyansættelse, ja, som chefredaktør og administrerende direktør på børsen. Har du læst interviewet i børsen? Det er nej, de mest vanvittige ting, han siger. Ja. Han siger, at det er en æreserie for ham, at han ikke anerkender siloer. Han ikke anerkender siloer? Jamen, det er altså det mest vanvittige... Ja, det må du sgu ikke spørge mig om. Altså, som koncept, der er mange forskellige sektorer i Danmark, men jeg tror ikke på siloer. Det har faktisk været en personlig æreserie i mit arbejdsliv, og jeg ønsker et samfund fyldt med dygtige mennesker, der kan bevæge sig mellem forskellige sektorer og roller. Men ja, du følger måske ikke med i dansk politik? Nej, jeg har sådan set haft travlt med at få vaske det her sorte farve af ansigtet af. Dog nå, uden held, som du måske kan se. Og derfor vil jeg gerne lov til at spørge dig. Hvad med og du skal svare ærligt. Hvad med er det Tige Gribnetzik, der har været inde i nattens smuld og mørke på mit soveværelse og farve mig koldt sort i hovedet og farve mine læber røde? For jeg synes ærligt talt ikke, det er særlig sjovt. Jeg tror, det må være Pjerre, der har lavet de læber. Ved du, jeg ved godt, det er dig. Og prøv at høre, men er det ikke dig selv, engang... Cosmos? Om det er mig selv? Ja, det er dig selv i en eller anden syg fantasi. Måske før en masturbationssession. På ingen måde.
Altså, vi har en nisseordning. Jeg troede, Sils, jeg ved ikke, om du troede det samme som jeg, men jeg troede et øjeblik, at det var den Oscar-belønnede skuespiller Sidney Poitier, vi havde herinde. Ja, du synes sikkert, det er rigtig sjovt. Men altså, lad mig lige prøve at oprise reglerne en gang til. Det er først den 1. december, vi går i gang med nisselejen. Tigribnetsik. Altså, Tigribnetsik. Du skal ikke tale til Tigribnetsik igennem mig. Nej, så det er dig. Jeg, det er dig, der har gjort det. Jeg ved ikke, hvad den drillepind går og laver og ting og sager. Nej, men prøv at høre. Nisser kommer slet ikke frem før den 1. december. Hvor ved du det fra? Jamen, det ved alle da. Hvad så med den grønne forårsuge? Det ved jeg ikke. Hvorfor ville den overhovedet findes, hvis det var, at de ikke så var så dør de, eller hvad? Og genopstår, hvordan kan det så være? Men de sover da. Vrøvl. Hvad er det for noget vrøvl? De går i sommer i. Det er jo ikke en bjørn, vi taler om. Nej, nu er det ikke mig, der laver reglerne. De går jo også i vinter i. Der er en regel om, at nisserne kun er fremme i december måned. Ja, det er jeg sikker på, at Tigribnetsik ikke har skrevet under på nogen kontrakt om. Nej, det skal jeg love for. Men synes du ikke, det her det er lidt i overkanten? Hvad? Ja, hvordan får jeg det af? Jamen, altså, jeg spørger, hvordan får jeg det af? Ja, fordi vand og sæbe hjælper tydeligvis ikke. Nej. Har du prøvet med sprit? Ja, jeg har prøvet med sprit. Nå, ja. Det virker heller ikke. Nej. Nå. Jeg har prøvet med sætte bange. Og snavs altså, væk? Ja, det er du så ikke. Men jeg er faktisk allergisk. Jeg ved ikke, om du kan se. Ja, du kan jo så ikke engang se. Jeg er allergisk overfor sætte bange. Det er jeg... klart, det skal du da ikke gå og smøre i ansigtet på dig selv. Nej, men så er det... Er du klar, hvor behageligt det er at skulle forlade sit hjem, når man er... Altså, det er jo en blackface, du har lavet på mig. Ja, det er altså... Ja, du tænker på, at Tigribnetsik har lavet på dig, drillepinden og drillenissen. Ja. Ja, det kan du sige. Det er en blackface, ja. Ja, og hvordan får jeg det af? Hvad var det, Tigribnetsik sagde? Der var noget, man kunne få det af med. Jeg kan ikke huske det lige nu. Du ved, hvordan det er med de drillenisser. De siger jo alt muligt, ja. Og hvad skal man lægge i det? Og så har de jo sådan en lille spag stemme. Mi, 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 mi. Men hvad er det? Det kan være svært at høre præcis, hvad det er. Hvad er det, jeg skal gøre? Er det, fordi jeg skal komme med en skål risengrød her, eller hvad? Sætte den et eller andet sted? Det ved jeg ikke, men Tigribnetsik er tydeligvis ikke imponeret over det ophold, du giver hende til dagen og vejen. Men så prøv lige at spørge Tigribnetsik. Hun er også mere til at... Hvad? Du lige bare noget flødeskummi, tror jeg. Så det er en risalamang, Tigribnetsik gerne vil have. Mm. Er det det? Vil Tigribnetsik så blive glad? Det kunne være, at Tigribnetsik måske også vil have en ramtotty body vand. Ja. Med tre fingre i. Med tre fingre i, okay. Ja, nu har jeg lidt svært ved at skaffe noget risalamang nu, men hvis... Jeg nu lover, at nissen får både sin risalamang og en ramtotty i morgen... Var det sådan, at man så kunne få at vide, hvordan man fik... Nå, romtortien kan der komme i dag. Ja, det kan den selvfølgelig. Det kan den selvfølgelig. Altså, det er underligt at se sådan en helt sort mand tale helt uden at sige. Det er det altså. Det men er Kirsten, jeg kan skaffe en risifrutti. Højst besynlig. Risifrutti. Ja, men... Nu håner du vist Tigribnetsik. Okay, ja, men det vil jeg ikke. Men jeg kan skaffe en romtorti, og så kommer der risalamang i morgen. Det lover jeg. Buk. Buk? Buk for mig. Ja, men hvis du gerne vil have, at bukker, så bukker jeg, ja. Okay. Okay, jamen så lad os tage nogle nyheder. Og så fortæller du mig, hvordan jeg fjerner det. Ja, hvis jeg kan huske det. Hvad var det nu? Hvad det nu? Men neglebørste, det har du måske prøvet. Jeg har prøvet neglebørste, ja. Har du prøvet med fløde? Begyndte det så at bløde? Ej, lad nu være. Nå, men altså, så skal du ikke prøve med tjære, for så bliver det meget værre. Ja, tak. Sissel... Og jeg er sikker på, at blæk ikke vil hjælpe i den situation. Nej, det tror jeg ikke. Og det er jo også en glædens dag i dag, for anime blev jo valgt ind. Ja, men jeg vil ønske... Undskyld! Det kan vi tage, når fake news boller ja. På. Nej, for det er jo ikke fake news mere. Nu er det jo sandhed. Nej. Sissel, hvad laver du øvrigt her? Jeg leder stadigvæk efter min kuglepen. Åh, har du ikke fundet en kuglepen nu, Sissel? Nå, men altså... Det var altså en ret særlig kuglepen. En ret særlig kuglepen var det inden for Kommunernes Landsforening. Det er meget dyrere, har jeg hørt. Mm. Hvis du sidder og sætter nyhederne på, for jeg kan ærligt tage det ikke overskue det, så bare... Og nu,
Live fra Radio 24/7. Rasmus er jo blevet sort. Nu vil han ikke have arbejde mere. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Altså, du får ret hvide tænder, er det, Rasmus? Ja, de er rigtig står rigtig frem. Mm. Jeg vidste slet ikke, at man måtte importere så meget elfenpen herind. Mm. Skal I bare lige have lov til at grine af? Bare lige 30 sekunder, og så... Giv os lige et halvt minut til det. Det vil være dejligt. Ja. Bare lige et halvt minut til det. Jamen, skal jeg tage tid, eller hvad? Nej, kan du da godt. Jamen, så... Så siger jeg 30 sekunder fra nu. Sikke dog en spidsnæse, du har, Hania, mand. Hvor har du fået den fra? Er det en, du har købt i en spøg- og skæmforretning? Jeg har aldrig set så chikke briller på en sort mand. Hvor de klæder dig godt? Mhm. Bor du... Ja, jeg bliver nødt til at spørge. Bor du glat i hjørnet? Er det din naturlige hårfarve? Godt spørgsmål! Tak. Ja, så er det 30 sekunder gået. Åh, jeg vil lige til at spørge til penisstørrelsen. Ja, men vi er færdige. Ah, kan du ikke lige den er jo desværre ikke sort, penisen. Nej, ja, det var sådan, det skulle... Godt, det var sådan, det skulle formuleres. Ærgerligt, at penisen ikke er sort. Mm. Eller er den? Har Tigrib Netrik også været dernede med en pensel? Er vi færdige nu? Ja, vi er færdige, for de bliver nødt til at tale om Bjarne Corydon. Meget, meget interessant udvikling. 2 år i McKinsey efter at have solgt Don... Skal vi lige tage sand? Fake news har den på sidste gang. Jamen, har du sendt din bowler afsted til... Ikke endnu! Nå. Jamen, skal jeg se, om jeg kan finde den? Ja, det vil også være bedre for dig. Hvorfor har du ikke bare taget den fake news-ballerklaver på vej til at arbejde? Den er meget nemmere. Jamen, det er da forbudt. Jeg må da ikke gå med sådan en... Nå, ja, maskeringsforbud. Ja, det der, det tæller vel også næsten under en maskeringsforbud, gør det ikke det? Er hvad? At være sort? At være hvid og være sort? Jo, det burde faktisk være forbudt. Ja. Den ligger her. Ej, jeg skulle selvfølgelig have farvet dine øjenæbler gule også. Så er man rigtig en hel. Den der sådan helt jeg har gule... fake news-hugen på nu, okay? Nå, jamen så tillad mig da lige at tage min fake news-bowler-hat på, og Sissel... Jeg kunne tænke mig bare lige en lille ting mere. Hvis jeg må have lov til at tage et billede af dig, så skal jeg nok sige. Om du må have lov til at tage et billede af dig? Hvad der kan få den af, den der. Nej, men nærmest kald det en sovsekulørfarve, du har fået. Er det sovsekulør? Nej, for så vil du da kunne vaske det af. Bare stik hovedet ned i en opbaksovs. Hvad skal du bruge det billede til? Bare have det. Jeg skal ikke bruge det til noget som sådan. Bare have det. Lover du det? Ja, jeg lover. Selvfølgelig ja, så lover jeg det. Ja, det vil jeg, så, nej, så det skal ikke være et selfie-portræt. Nej, giv mig hånden på det. Du må ikke vise det nogen som helst steder. Du må ikke, altså slet ikke på de sociale medier. Nej, jamen altså, hvad for mine Twitter-følgere, der er ikke interesseret i at se et billede af dig som blackface. Fint, det er kun til dig selv. Ja. Okay, fint. Hup! Ej. Der kørte jeg lige hånden igennem håret i stedet for at give dig hånd. Ja, det kan jeg godt sige. Det var for sjovt. Kom du bare herind. Pas på orden. Ja. Fint, så tag et billede af mig. Hvis du lige... Tigrib Netrik har været så sød at sætte en stor sinkbalje bagved dig fyldt med vand. Kan du ikke lige tage den op på hovedet? Skal jeg tage sinkbaljen op på hovedet? Ja. Det er ikke vand, der er dernede? Jo, og det... Ja, ja, der er lidt jord i. Sådan er vandet jo. Mange steder i verden. Altså, der er ikke hul i den eller sådan noget? Så... Nej, der er ikke hul i den. Tag den der klud om hovedet, og så tag sinkbaljen op på hovedet. Kluden her, den skal jeg have på hovedet. Den altså, så placerer du først på hovedet, så er det lettere at balancere. Som en slags pude. Som en slags pude. Altså, ja, som en slags pude. God fanden, Lars. Er det meningen, jeg skal kunne holde den på hovedet uden at... Jeg prøver at tage armen ned, eller ved at holde fast i den. Det er da ikke så svært. Ej, var du god til det, Rasmus? Ja. Det er faktisk ikke så svært. Det er du holder vægten lige over dit centrum. Nej, jeg tror, fordi man har den der pude på hovedet der. Jeg prøver lige at gå en tur. Du skal gå mange kilometer hver dag efter vand. Det er faktisk overraskende let. Men den er jo helt fyldt. Prøv at lave gade her, et gadedrenghop. Ej, så ryger den af. Måske kan du rulle tyndebånd foran dig også. Skal jeg lige prøve at hoppe?
Nej, lad være på. Og det sjasker. Nej, det kan man sgu godt. Stå nu stille, så jeg kan få det billede. Ja, jeg skal da lige prøve det her. Det er jo ikke de afrikanske mænd, der går med sådan en ovenbode. Det er jo de afrikanske kvinder. Nå, men jeg har altid troet, det var skidesvært. Det er faktisk meget let. Kan du ikke lige tage det her særk om livet? Det er altså ikke så meget for. Jo, det er meget farverigt. Farverigt særk. Ja, så kom jeg det her. Sådan. Okay. Så stille dig. Okay, og du tager et billede. Nu er vi i gang. Kan vi tage en lille video? En video? Ja, en lille kort video. Altså, den er kun til dig? Ja, den er kun til mig. Okay, og jeg står stille? Ja. Eller skal jeg gå? Sådan. Kan du ikke lige sige noget? Hvad skal jeg sige? Sig et eller andet med at... Jeg går mange kilometer ved... Nej, jeg vil sgu ikke tale med den stand der. Jo, kom nu! Nej, jeg vil ikke. Kirsten, du har lovet mig at... Mit slavenavn er Sumsader. Nej, mit slavenavn er Rasmus. Skal du ikke bringe Sumsader ind i det her? Jeg vil have mit afrikanske navn Sumsader tilbage. Kom så. Ja. Lav det, giv den hele arm. Så skal jeg nok sige dig, hvordan du får den farve af. Lover du? Jeg lover det. Mit slavenavn er Rasmus. Ja, jeg vil gerne kalde Sumsader. Ja, så kan jeg ikke finde på mere. Jo, et kram nu, du kan da godt. Du skal da ikke bilde mig ind, at du ikke kan lave sådan en afrikansk stereotyp. Jamen, jeg ved ikke, hvad det skal være. Altså, kom nu! Ja, men altså... Jeg synes, man skal gå ind og klikke ind på børnefonden, for at sende nogle penge ned til mine forældre. Altså, hvad fanden foregår der her? Og ja, det er ikke som fanden. Det er ikke som det ser ud. Du er nødt til at tro på mig. Undskyld, to sekunder. Jeg skal lige. Sorry. Ved du hvad? Det er simpelthen så ked af. Vi har gang i en rigtig dårlig spøj herinde. Og vi skal ikke have gjort rent her lige nu. Ved du hvad? Vi gør det, at du får simpelthen lige 500 gode danske kroner her. Nu skal du se her. Og så har du ikke set det her. Jeg skal slet ikke gøre rent her. Altså, du er ikke kommet for at gøre rent? Nej, jeg er ikke kommet for at gøre rent. Det er mig, der er Alexander. Alexander for så. Det er altså, fordi, din stemme er så hvid. Jeg forstår slet ikke det her. Nej, hvor er jeg ked. Altså, Du kommer lige med i noget drillenisseri. Vi var i gang med et skuespil. Et skuespil? Nej. Jo. What? Som er, Kirsten, et julespil. En genindspilning af Nærnissernes Ø fra 2000. Nej, det er det ikke. Hvorfor er du malet sort i hovedet? Altså, det forstår, skal det være sjovt, eller hvad? Nej, det skal ikke være sjovt. Rasmus skal spille Roger Mathisen fra Alternativet. Nej, fordi det... Okay, du ligner jo en karikatur. Ja. I kan godt forstå, hvordan det virker på mig, når jeg kommer her som en sort mand. Ja. Hold kæft, og bliver mødt. Det er så uheldigt. Ja. Mm-hmm. Ja, det må være lidt besynderligt. Vi har et partnerskab med. Men sagen er den... vi har en drillenisseleg her på stationen, og selvom det ikke er den 1. december nu, så har Kirsten, hun har simpelthen taget forskud på fornøjelserne. En drillenisseleg. Og ja, så hun simpelthen brugt det hjemme. Ja, jeg synes også, det bliver langt ude, og ja, men det er rigtigt. Men Kirsten har simpelthen, altså hun brød ind hos mig i nat, og har malet mig sort i ansigtet. Og det skal du ikke beskylde mig for. Hvad er det for noget vrøvl? Det vil jeg godt have lov til at slå fast. Nej, Kirsten. At jeg på ingen måde har brugt ind hos Rasmus og malet ham sort i ansigtet. Vanvittig påstand. Og røde læber. Nu, det er stoffer egen regning. Men, det kender Kirsten. Jeg ikke noget til. Hvis man er det hele andet her nisselejser, så siger man ikke noget om det. Altså, I kan godt se, at når jeg kommer ind og ser det der, så kan jeg jo ikke lade være med at tænke, hvis I kan finde på sådan noget, hvad kunne I så ikke finde på at sige om dyrene? Det kan jeg godt forstå. Altså, det gør mig lidt urolig. Ja. Jeg må sige... Jeg synes faktisk ikke, det er sjovt. Nej, altså, det er virkelig også det, jeg har sagt. Jeg synes faktisk, at det værste er, det er, at du, Rasmus, tror, at Alexander er her for at gøre rent. Ja, hvad er også det for noget?
Jamen, kan en sort mand ikke arbejde? Det er det. Sort, så det har jeg aldrig sagt. Det, må være det første, du siger, er, vi skal ikke have gjort rent det her. Det hører jeg også, ja. Sådan hører jeg det. Ja, men det er fordi, at det er meget sjældent, der er nogen, der kommer ind her på redaktionen, uden at det er fordi, der skal gøres rent. Og så... Så det er ikke fordi, jeg er sort, at du antager, at nej. Jeg er kommet for at ved du hvad, gøre rent? Alexander? Det vil jeg faktisk gerne have, at du tager tilbage det der, fordi det er det sidste, jeg kunne finde på. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Så det har ikke noget med din hudfarve at gøre. Så forsøger du at bestikke ham. Hvad? Ja, du prøver at give mig 500 kroner, ikke? Nej. Jeg... Okay, nå, de der 500 kroner, jeg hæver frem. Ja. Ja. Det er... Det var nogle penge, jeg skyldte nogle... Jeg har rigtig mange sorte venner. Det har jeg. Jeg har simpelthen så mange sorte venner. Og jeg troede, fordi jeg en af de sorte venner. Jeg har en kammerat. Jeg er sort, så ligner jeg en af dine venner. Du nej, kan ikke se nej, så misforstår du. Okay, det er lidt sådan, det lyder, når du siger det. Jeg har en sort ven, han hedder Markus. Ja. Og jeg skylder ham 500 kroner. Det er rigtigt. Mm. Jeg skylder ham fandme 500 kroner. Og så kan du ikke kende din egen ven. Nej, det kan jeg sagtens. Nej, det kan jeg sagtens. Men jeg troede, at du var en af Markus' venner. Fordi at de går i flok. Nej, ikke fordi de går i flok, men det er da meget normalt, at man kender andre sorte, når man er sort. Ja. Og det var det, som vi oplevede her. At jeg først troede, du var kommet for at lige at hente skraldespand. Ikke fordi du var sort, men fordi vi aldrig... Og så troede du, jeg var din ven Markus. Nej, jeg troede, du var min ven Markus' ven, som også er sort. Aha. Og så ville jeg bare lige sige, nå, det er godt, du kommer her for at hente penge til ham. Dem kan du bare tage. Ja. Det lyder lidt underligt, Rasmus. Ja, men jeg har også... Jeg synes, det er meget underligt, faktisk. Jeg har også... Men prøv at høre, jeg... Hvor er det hyggeligt, du er kommet, vil jeg sige allerede. Ja, det ville have været... Jeg har selvfølgelig forestillet mig, at det ville være på en lidt anden måde. Ja, det kan jeg faktisk godt forstå. Men jeg kommer, fordi jeg er på vej i lufthavnen, faktisk, så jeg vil bare... Du skal til Zimbabwe. Jeg skal til Zimbabwe. Dejlig land. Fantastisk land. Der sker jo en masse spændende ting lige i øjeblikket. Hvor er det fedt, at der er feststemning. Der er gang i den dernede. Ja, det er da dejligt. Dejligt tidspunkt at skulle ned på. Skal du have syet sådan et af de der spraglede jakkesæt, der er dernede? Det var meget racistisk sagt. Nå, jamen altså, de går meget i sådan nogle meget neon og gul jakkesæt. Nej, det havde jeg sådan set ikke tænkt mig, at jeg skulle. Kunne jeg få til at købe et med hjem til mig? Ja, altså... Er noget, du vil til Jacob Havgaard, eller hvad? Det kan da godt være, vi kan finde ud af det. Så skal jeg selvfølgelig lige have... Jeg altid synes, det var... Du går da ikke i jakkesæt. Nej, men jeg kunne godt se Jens Olof Jersi lige sådan lidt. Jeg tror mere, det er Jacob Havgaard. Ja, men altså, det skal ikke fornedres til sådan noget grønt koncert. Altså, det vil være sjovere, Jersil minus Spind, og pludselig, goddag og velkommen til Jersil minus Spind. Mm. Og så toner Jens Olof Jersil frem sådan. Mm. Ja, jamen, det kan da godt være, vi kan finde ud af det. Det skal ikke være det, der skiller os. Nej. Men hvor er det sødt, når du lige kigger forbi, inden du rejser ud, og dejligt endelig at møde dig sådan en face. Jamen, i lige måde. En blå face. Selvom det er på den her måde her. Ja. Blackface. Du tænker på det sorte i hovedet. Du tænker på det. Prøv at lade os ikke tale mere om det. Nej, men det er fordi, jeg er i gang med sådan en ansigtskur. Så det er sådan en peeling. Det er fint, Rasmus. Det lader os stryge den. Jeg vil også aflevere de her årskort, som jeg har fået lavet til dig. Det er klart, du kan nok ikke gå derind og se sådan derude, der er jo billede på. Det er ikke så up-to-date i dag, tænker du? Ja, altså, du bliver nok ikke lukket ind, når du ser sådan der ud. Altså, du ligner jo ikke dig selv på billedet. Jeg ved ikke, om det er noget, du skal have på længe. Det skal jeg ikke. Nej, det er, jeg piller det af, det er, fordi det er en ansigtskur, som jeg kan selv bestemme, når jeg piller det af. Men det er godt, at jeg lige bliver siddende, til du er gået. Og så piller jeg det af. Ja. Det ligner blackface bare. Det er rigtigt. Det er også derfor, jeg ikke tog det på derhjemme. Hvad er det røde om munden, sådan peeling-mæssigt? Det er sådan noget læbefugter. Læbefugter? Ja. Læbefugter. Det er... Helt op til næsen? Ja, men det har ramt simpelthen ved siden af. Ja. Det er smurt det på, så det er forklaringen på det. Helt ud til midten af kinderne der? Ja, men det er fordi, jeg kan godt... Og hvad er det hvide udenom? Det er simpelthen ikke noget. Det er ingenting? Nej, det er det ikke.
Okay. Det virker, så det ved jeg ikke. Det virker lidt underligt, ja, synes jeg. Det gør det. Det er... Men ja, her er dine årskort i hvert fald. Ja, men tak. Få lige vasket det der. Ja, det kan du tro. Af hovedet, det bliver bare vasket før jeg går derind, ikke? Og så tænkte jeg jo lige på, fordi vi har nu rejser jeg jo, og så jeg vil bare lige sige noget om det, der foregik i... Ja, god idé. Det var det dejligt, du kommer ind og fortæller om det. God idé, god idé. Fordi vi har jo, der er Black Friday. Hva? Ja, der er Black Friday. Ikke på den måde. Ikke på den måde. Yes, jeg... Okay. Black Friday, den store udsalgsdag. Ja. Vi... Rigtig, nej. Vi har ikke noget tiltag med tukanen. Nej. Det var bare et eksempel. Det kunne være dovendyret også, ikke? Ja. Det er simpelthen... Det er lidt svært at tage dig alvorligt med det der i hovedet. Ja, men... Jeg har en hue her, jeg kan tage på i stedet for sådan en besætterhue, ikke? Om det kan. Jeg kan gøre det lidt mere. Er det bedre, det her? Lidt mere spiseligt. Hvorfor har du en besætterhue? Jamen, det er, når vi snakker fake news. Hva? Nej. Det er ikke noget. Nej, det er fordi Rasmus, han lider meget tør hud, og derfor vil han ikke have frosten tæt på huden. Det er rigtigt. Ja, selvom det er ulovligt, så er jeg nødt til at bryde loven hver dag. Ja. Ja. Okay, jamen altså, jul i zoo, og se rensdyrene, elefantlors julekort, og så bliver konen malket kl. 15, iført jule, og nissehue. Ja, vi ved ikke nu, om den bliver malket af julemanden, hva'? Det er ikke helt 100, men jeg vil helt sikkert foreslå det. Ja, jeg synes, det er en rigtig god idé. Ja, du sender en sms, hvis det bliver. Ja, fordi det gør jeg. Det er ærgerligt, hvis vi kommer til at reklamere for det, er det ikke. Ja. Hvis det ikke finder sted. Men det er bare så fint. Det skal vi nok sige, det er helt sikkert. Og så tænker jeg, at der bliver nok lidt dårlig forbindelse, så det kan godt være, at I får svært ved at komme igennem til mig, men ellers så kan jeg jo indtale nogle... Ja, men vi har indtalt nogle meget selvkørende her, ikke? Ja, så det er meget, hvis der lige er noget, vi skal have med. Meget autonome, ja. Ja, men det er godt, Alexander. Tak for det. Jamen, selv tak. Og du har måske også lige en tak at sige for årskortene. Jamen, det har jeg sagt. Men tak, fordi du minder mig om det. Det er jeg rigtig glad for. Af til hele tak for, familien. Ja, men det er rigtig. Det er jeg rigtig glad for. Og tak, fordi at du kom forbi, uanmeldt. Ja. Det er jo altid hyggeligt. Ja. Det var, Ja, der kan godt være sådan lidt... Det var lidt blandet. Ja. God tur til Zimbabwe. Ja. Hele familien dernede. Ja. High five. Det skal jeg gøre. Okay. Jamen, jeg giver altid high five til... Det giver jeg til alle. Jeg giver high five til alle. Ja. Okay, det er godt. Det er godt, du. Hej, hej. Ja, hej med jer. Hej. Jamen, altså, alle dage på kalenderåret, det er da utroligt. Ja, det er sort uheld. Det er det altså. Åh, Gud. Hvorfor falder du mig i ryggen? Hvad mener du med det? Jamen, du kunne sgu da godt sige, det var dig, der havde... Sådan en idiotisk løgnhistorie. Jamen, det var sandheden. At det var en peelingmaske. Nej, men du vil jo ikke... Altså, jamen, du skal da ikke gå og fortælle om vores aftaler herinde. Det er der ikke nogen, der siger, man ikke må. Man må da godt fortælle, man har en drillenisse-aftale. Drillenisse-aftale? Nej, det er hemmeligt. Man taler ikke om drillenisse-aftaler. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til Rene Linjer med René Toff Simonsen. Ja, det var vist en ny startjingle, vi fik der. Ja, velkommen til programmet Rene Linjer med René Fredensborg, skal jeg så korrigere. Og i studiet er i dag billedkunstneren Elmer. Til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Kretz Hørsholm. Bare inden I går i gang. Hallo? Ja, hallo. Prøv at høre. Nu siger jeg noget, jeg mener helt seriøst, du ikke skal gøre igen. Da mit program går i gang, om jeg er helt rystet faktisk, der siger du... Helt rystet faktisk? Prøv lige at høre efter. Der siger du, velkommen til Rene Linjer med René Toff Simonsen. Helt ærligt, skulle det være sjovt? Skal jeg komme ind og lave en ny jingle til jeres program? Vi kender ikke noget til noget. Altså, jeg tror, du har fat i den forkerte. Nej, jeg har sgu ikke fat i den forkerte, fordi det er jo din stemme, der kalder mig René Toff Simonsen.
Altså, som om jeg ligesom er Thomas Helmis kone. Altså, hvad fanden er joken? De er faktisk blevet skilt. Jamen, det er sådan set ligegyldigt. Altså, hvad skal jeg hedde næste fredag? René Diff? Ja, altså, det må du snakke med Tigrip Netrik om. Jeg aner ikke noget om det der. Tigrip hvad? Tigrip Netrik. Der er en drillenisse løs. Nu siger jeg bare lige, altså, jeg skal lige ned og spise med mine gæster. Helt ærligt, jeg ved ikke, er det fordi, der er en eller anden drillenisse, altså kultur nu på den her arbejdsplads, hvor jeg, altså... Men altså, jeg har kun hørt, at Sumsa og Tigrip Netrik går og driller lidt rundt omkring. Prøv at høre, Kisa, prøv at skrive det her navn ned. En og Næstunk. Okay? En og Næstunk. Er det en kurder? Jeg hedder René Fredensborg Knudsen. En og Næstunk. Mærk dig det. Mærk dig det navn, okay? Nå. Kraftedme, mand. Helt ærligt. Og så. Der er nok nogen, der har fået tis på sukkermaden, tror jeg, Sissel, hva'? Har du klippet det ud? Jeg kan godt sige dig, jeg tissede i bukserne i bilen på vej af en, da jeg hørte det. Fantastisk. Har du fundet det i arkivet til mig? Vil du høre det igen? Ja, tak. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til Rene Linjer med René Toft Simonsen. Ja, det var vist en ny startjingle. Ja, velkommen til programmet Rene Linjer med René Fredensborg. Det er da utroligt, hvad Tigrip Netrik finder på. Altså, helt fantastisk. Fantastisk, fantastisk. Hvad kan der ellers være af små ting herind? Sissel, har du ikke nogen kødnål med? Jo, jeg kan i hvert fald godt finde nogen. Gider du ikke lige at komme ind med en? Jo, det kan du tro. Hvad skal du bruge den til? Ikke noget, Sissel. Okay. Jeg tænker måske, at man kan... Åh, tak skal du have. Jeg lægger den lige over på Rasmus' stol. Fantastisk. Simpelthen så godt. Nå, Sissel, vi går i gang med nyhedsudsendelsen. Ja, tak. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Har du set Rasmus? Nej, ikke. Og så hvornår kommer han ind? Det ved jeg ikke. Snart måske. Hvad er der? Jeg siger fuldstændig radbrækket. Radbrækket? Hvorfor dog det? Ja, fordi jeg har sovet på gulvet herinde. Ej, hvorfor det? Fordi du er helt sovsefarvet i ansigtet, eller hvad? Det er godt gættet, Kirsten. Der er en sofa oppe på fjerde, du klarer det. Nej, det var jeg faktisk ikke. Nå, jamen jeg kan da ikke gøre for, at du som det første og det bedste, der ligger der som en køder på jorden. Men jeg kan gå nogle steder. Tag og sæt dig ned på stolen. Ja. Hvem har lagt den der? Det ved jeg ikke, hvad taler du om? Er der galt, Rasmus? Nej. Hvad er det for noget musik? Hvad taler du om? Ja, det er musik, der lige spillede, og... Sissel, er du så lige at komme hen og fjerne den her? Der ligger sådan en... Hvad her? Jamen, det kan jeg godt. Hvad der ligger sådan en gødenål her? Sissel, går du heller? Jeg er blevet herovre, der ligger sådan en gødenål her. Kom lige ind og flyt. Altså, det er jo som at se en maver få et hjerteanfald. Det er højst morsomt. Ja, tak. Men der er altså ikke noget på din stol. Jamen, du kan da se. Der. Nej. Kan du se noget, Kirsten? Nej, lad os jeg kan heller ikke se noget overhovedet. Så er jeg simpelthen nødt til lige at bære den her stol ud. Ja. Er det Tigrip Netrik, der har lagt en kødnål på den stol her? Ja,
Nej, det tror jeg ikke. Men nu er jeg jo heller ikke i daglig kontakt med Tigrip Netrik. Det er det så, jeg forstår. Og hvad er det der for noget musik, du har fået? Hvad? Det der musik, musik? Det der musik. Nej, det er sådan noget musik, der kommer, når Tigrip Netrik har været på spil. Altså... På spiløjlen, din drillenisse har simpelthen et tema. Ja, jeg kom på det går ind i radioen. Det er fantastisk torsdagskoncert med Rosen Kavaliersviten og Strauss, plus til Øjlenspikkels lustige strækker og Ravelskvigårs revierkoncert. Vidunderligt, men det var undertil, jeg tænkte på. Jamen, det er jo, han er jo præcis en drillepind, ligesom Tigrip Netrik. Aha. Og så talte jeg med Tigrip Netrik om det, og så blev vi enige om, at det kunne være sjov, hvis der var lige netop det tema. Nu troede jeg, vi var enige om, at vi først... Fra den nedertyske folklore til Øjlenspikkel. Mhm. Nu troede jeg, vi var ja, enige... Ja, det er et navn. Okay, ja, jeg er sådan set ligeglad. Jeg troede, vi var enige om, at vi startede den her leg til januar. Opus 28. Okay, fint nok. Men nu er det sådan, jeg står og skal bruge en opvaskemaskine, og jeg havde faktisk tænkt mig, at jeg skulle gøre en undtagelse, og så tage ud på Black Friday ja. Og købe den. Men det kan jeg jo ikke rigtig, vel? Jamen, jeg ved ikke, hvor du taler. Det var så lidt. Hør her, jeg kan ikke gå nogen steder, Kirsten. Jeg kan slet ikke tage til Black Friday, når jeg har malet sort i ansigtet, så jeg vil faktisk gerne have at vide, hvordan jeg får det fjernet. Ej, jeg synes, det er du efterhånden. Nu vil jeg blive lidt mulatto. Jamen, jeg synes altså, det klæder dig. Ja, tak skal du have, Sissel. Det var så lidt. Jamen, du havde ikke fundet ud af, hvordan man får det af. Nej, det har jeg ikke, fordi du fortalte mig, du aldrig. Du havde så travlt med at komme... jeg ved ikke, hvor du skulle hjem eller hvad, men du havde i hvert fald meget travlt med at komme afsted i går. Så du fik aldrig fortalt mig, hvordan jeg fik det fjernet. Og jeg vil gerne have en forklaring lige nu. En forklaring? Ja, på hvordan jeg fjerner det. Ja, men giver det da ikke sig selv. Om det giver sig selv? Jeg giver det da ikke sig selv, hvordan man får sådan noget sort. Jeg har prøvet vand og sæbe, jeg har prøvet cellebang, jeg har prøvet sprit, jeg har prøvet det ene og det andet. Hvad gør jeg? Jamen altså, hvorfor tager du ikke en vatrundel og putter lidt Esprit de Valdemar på og prøver at knide dig selv lidt i ansigtet? I samme ombæring, der kan du tage lidt Esprit de Valdemar på en vatpind og stikke det ind i øret, rense din øregang lidt. Det fjerner både mider og eksem i ørerne. Samtidig kan du lige tage en forvejen fugtig klud, duble det Esprit de Valdemar på og lige tage brillerne. Det værste er fedtede briller, og det vil også holde dine briller skinnende rene i al fremtid. Du kan da også lige tage en lille klud og duble noget Esprit de Valdemar på og lægge dit glasøje i. På den måde, så vil du altid have et helt funklende rent glasøje. Mm. Eller hvis du synes, at håret er blevet lidt trist og godt, så tager der noget Esprit de Valdemar og kører ud i rådkanalerne. Det vil give fornyet energi til din hårsække. Du kan også lige tage noget Esprit de Valdemar, hvis du har fået en grim plet på dit tøj, måske et indtørret banan, eller måske noget leverpostej eller en rød bedesaft, og lige dup noget Esprit de Valdemar på, og så ind i opvaskemaskinen med det og vaskemaskinen bagefter, og så vil dit tøj være fuldstændig funklende rent bagefter. Har du en gul tand? Så tag dig lidt Esprit de Valdemar på spidsen af dine fingre og gnide på din gulnede tand. Og så vil så vil den være bleget som aldrig før. Det vil ligne en helt ny babytand, du har fået. Okay, jeg har forstået. Har du en bums på numsen? Så tag dig noget Esprit de Valdemar lige på dine fingre og dup på spidsen af bumsen. Det vil da udtørre bumsen, og den vil gøre det nemmere for dig at trykke den materie ud af bumsen, som er der i forvejen. Har du fået noget imellem dine tænder, så tager noget Esprit de Valdemar ind i munden og sæt ild til det, og så vil du få et overtryk ind i din mundhul, som blæser alt det gød, du har imellem dine tænder ud. Altså, der er mange, mange brugbare situationer, hvor med man kan købe og bruge Esprit de Valdemar. Har du svært ved at få din bil startet, så tager du noget Esprit de Valdemar, en forstøv og sprøjt direkte ind i luftfiltret. På den måde, så vil du lave en høj eksplosiv landing, som... Her i de kolde vintermåneder vil få din motor til at starte op, og i øvrigt også tage gamle sedimenter osv. Og du kan også hælde det direkte i benzinen. Det vil tage nogle af alt det gamle snavs og skidt, der er i din benzintank. Og få det til at være helt skinnende ren. Tak. Hvad med is på forruden? Det er ikke længere et problem med Esprit de Valdemar. Tager du et gammelt håndklæde og ved det 100% i Esprit de Valdemar og lægge ud over din forrude på bilen og natten over, så er du kommet ned om morgenen og tager det håndklædet af, og der var aldrig nogensinde problemer igen med en tiliset forrude. Har du ikke nogen vinterdæk, så tager din almindelige sommerdæk og Esprit de Valdemar ud over, så vil isen smelte jo, hvor end du kommer frem. Tak. Så du mener simpelthen, at Esprit de Valdemar, det er det, der skal til? Jamen, så tager noget, jeg har noget med. Det er simpelthen det. Du kan ikke få lovet af, måske?
Ej, giv mig lige det her. Mener du det her? Må jeg lige se flasken der igen? I to sekunder. Er du sød lige at åbne den? Ja, der er jeg jo også puttet lidt sekund i på låget, men nej, heldigvis en anden flaske Sprit og Valdemar, som jeg lige dupper ud på noget vat her, og så kører rundt om låget på den første Sprit og Valdemar, og en, to, smut, så har du en åben med Sprit og Valdemar. Tak skal du have, tak. Åh nej, nu tabte jeg den. Ja. Godt, jeg havde den første flaske Sprit og Valdemar. Må jeg lige få noget af det der? Værsgo. Skide sjovt. Skide sjovt. Der kan du selv se. Nu er du blevet helt Jens Olof Jersild farvet igen. Hvor er det godt. Ja. Fint. Meget morsomt. Altså, tag den gamle sælkballe, der står derovre med vand i forvejen. Ja, men jeg kan noget med den sælkballe, jeg gør. Lige det kan jeg godt lukke. Hælde lige et par dråber i Valdemar ned i den, og så stik hele ansigtet dernede. Du gør det, mens jeg læser nogle nyheder. Vi kører. Og nu. Live fra Radio 24/7. Så er det væk nu? Hvordan ser det ud? Ja, du er helt bleg som sædvanlig. Nej, altså. Det var dejligt. Jeg vil faktisk gerne lige ud og købe den opvaskemaskine her. Tænk også på, at vi skal købe kronprinsens under bjælken. Lige finde ud af, hvad det er for noget med ham, ikke? Og hvordan det hele er. Jeg aner ikke, hvad du taler om. Under bjælken? Under bjælken, jeg aner ikke, hvad du taler om. Kronprinsens, jeg synes, det er, altså. De registrerede jo. Så er vi enige om det, selvfølgelig. Der er utrolig varmt derinde i dag. Er det drillenissen, der har været på spil? Har du skruet op for varmen? Måske har der været en lille fidus hen ved termostaten. Det er utroligt, at Tigernetsrik holder sig og når helt derop. Må have fundet en skammel at stille sig på. Eller fået en hestesko. Vent du bare til, det bliver 1. december, fordi så... Hvad så? Ja, så folder drillenissen sumser sig rigtigt ud, det kan jeg godt love dig. Nå, jamen jeg venter dig bare. Bliver... Ja, jamen, du er så nødt til at vente til 1. december. Hvad med læsses? Skal du være med i drillenisselejen, Sissel? Du er jo alligevel så meget. Hvis jeg godt må. Det vil jeg gerne. Ja. Jeg forestiller mig læsses. Forestiller jeg mig sådan lidt gemyser. En form for dirndl. Ja. Ja? Jeg skal altså også godt være streng, tror jeg. Det tror jeg også, du kan. Særligt se læssis. Nå, spørgsmålet er, om man skal ringe og skælde dem ud på deadline allerede nu. Gud, den er sgu da helt gal. Ja, den er fandme helt gal. Det er du ret i. Og når jeg ringer, så får jeg videre, at nummeret ikke eksisterer. Nej. Selvom jeg har givet sidste nummer for 3 år. For helvede, Allan. Hvad er der nu? Jamen, jeg tror simpelthen, han har misforstået drillenisselejen. Ja, det kommer så ikke bag. Prøv nu at se her. Han har slået op på Facebook. Så skriver han drillenisselej med store bogstaver. Ikke? Drillenisselej, udråbstegn. Søges navn, naller, evne til at finde på sjove drillerier til andre nisser i lejen. Haves 2 IKEA-barstyle, mærket Franklin, foreslår byttehandlen. Tid. Hvis nok fra nu af til nytårsaften, og så et billede af en barstol. Hvordan skal det forstås? Drillenisselej. Søges navn Naller. Han har ikke forstået det ham selv. Han søger en, der hedder Naller. Han tror, han skal ud og finde en drillenisse, der hedder Naller, som kan finde på drillerier for ham, og han er villig til at komme af med 2 barstol fra IKEA. Det giver jo ikke nogen mening. Nej, det vil gå ud i hende, men det gør Sissel. Vil du ikke lige være venlig at ringe til Allan? Ja, man kan ikke udlicitere sin drillenisse. Jamen altså, han forstår ikke konceptet, for han ejer ikke abstraktionsniveau. Jeg vidste, vi skulle blive ved med at prøve at forklare det. Bello Voice Production, det er Allan. Han tog telefon. Hej Allan, det er Kirsten Birgit. Ved du hvad? Gider du jeg godt troede lige, der var nogen, der reagerede på min opslag. Jamen, altså, vi sad lige og snakkede om... Hej Allan. Allan Nala er dit eget navn bagfra. A-L-L... Skriv det ned på et stykke papir. Først dit navn, Allan. Allan, skriv det ned på et stykke papir. Nej, jeg kan lige spidse dem, Bjørn. A
A-L-L-A-N. Skriv det, Allan. Så skriv det bagfra. Tag det sidste bogstav først, og det næst sidste bogstav som det andet bogstav, og det tredje sidste bogstav som det tredje bogstav. Og hvad står der så? Kan du se, det er dig selv, der er drillenissen. Du skal ikke bytte to, der er bare stående væk, Allan, for du kan ikke, man kan slet ikke, det er en mytologisk væsen, Allan. Det er ikke noget, du kan finde på gul og gratis og... Man kan ikke udlicitere en drillenisse. Man er selv drillenissen, så at sige. Du er dig selv, Allan. Hallo? Men hvis alle... Så kan alle jo finde ud af, det er mig. Det er jo en del af den her sådan lidt pigerne leg. Men det er jo bare en, der skal regne det ud. Men du kan ikke blive stillet til ansvar, Allan, du kan ikke blive stillet til ansvar for dine drillerier. Jo, det kan man nu godt. Vi er alle sammen, vi ved egentlig godt, hvem... Altså, jeg er Tigrib Netsrik. Mm. Rasmus er Sumsar. Hallo, Allan. Hvad vil det sige, at være Sumsar? Det er Rasmus bagfra. Det er mit navn, stavet bagfra. Det er meget forvirrende. Hvorfor kan Rasmus ikke bare hedde John? I princippet kunne jeg godt, men det er jo, ja, som Kirsten siger, det er ikke et nissenavn. Det lyder jo som en eller anden. Ja, men det er jo ikke os, der har lavet de regler, Allan. Sissel hedder Laziz. Laziz. Du kan prøve at skrive... Nej, men du kan prøve at skrive... Slet dit opslag igen, fordi det giver ikke nogen mening. Du kan beholde din barstole. Ikke også? Jeg vil faktisk gerne have den. Jamen, så skal du bare lave et andet opslag. Du skal bare skrive, at de kan afhentes gratis, så. Ikke også? Jeg stiller dem ned på gaden. Vi skal også lige have lavet... Vi har aben. Et græntræ ud i haven. Ja, fordi det vil være juletid jo. Har du ikke sat dig i noget, Kirsten? Hvad? Sat mig i noget? Det er for nødt, det tror jeg da ikke. Hvorfor? Jamen, jeg synes, der er noget brun på din nederdel. Prøv lige at rejse dig op og se, om du ikke har sat dig på noget. Hvad er det? Hvad i alverden er det? Det er en julemand. Nå gud, jeg var der... Er hvad? Er det... Det ser jo lidt uheldigt ud. Er det chokolade, eller er det afføring, eller hvad? Ja, det er chokolade. Om det er afføring, må jeg være fri. Jeg er ikke anal inkontinent, vel? Nå, nej, det er jo... Nå. Det er han er blevet halveret. Det er hvad der kan ske. Jamen, hvad foregår der her? Jeg tror bare, Lazis har været forbi. Nå. Der er også noget til dig, Rasmus. Nej, det er lige... Hvad? Noget til mig? Hvad sidder Rasmus på? Det sidder på en mandarin. Det er slet ikke... Gud. Det er fordi, den her stol er sådan lidt blød i det. Hvis du ikke har opdaget, at du sidder på en mandarin, så vil jeg gå ind og få tjekket min hemorrhoide, hvis jeg var dig. Jamen, det er fordi, stolen er sådan lidt blød i det. Men hvor mange har du? Jamen, jeg har da ikke nogen. Hvis du skal sidde på en mandarin uden at opdage det... Det er fordi, det er en blød stol. Prøv at se her. Se, hvor blød den er. Du skal ikke være skam derovre. Det er noget, meget almindelige voksne mennesker får hemorrider. Ja, og det er også meget normalt, at gamle koner går og skider i bukserne. Må jeg være fri? Hvad er det for noget at stå og sige i denne søde juletid, at jeg skulle have lavet i bukserne? Jeg har aldrig nogensinde set mig skide i bukserne. Ja, nej, det er jeg godt klar over, men det var jo bare... Det var fordi, det var det, lignede, og så... Jeg spurgte bare. Det, undskyld. Men skal I ikke spise på? Nej, jamen... Jeg tænker, der er Tigrib Netsrik og Lazis måske kan dele, hvad der er tilbage af den her nissemand. Stop lige en gang. Altså, Sissel, jeg ved ikke, om du er helt med på drillenisselejen her.
Men det er rigtig. Ja, men det er bare fordi, I er jo altså 20 startet lidt. Det er først den 1. december, vi går i gang. Åh, visse masse. Hvorfor må jeg ikke nu? Ja, jamen, hvorfor må Sissel ikke nu? Du skal da ikke undertrykke Sissel med dine dogmer. Nej, nej, men altså, jeg går altså første gang den 1. december. Det må du da selv om, jeg er da ligeglad. Der er under en måned til jul, Rasmus. Der er under en måned til jul. Vi skriver snart den første søndag i advent. Det er jeg godt klar, men jeg synes bare... Og hvis man skal nisse ordentligt, så skal man altså bruge lang tid til det, ikke? Mm-hmm. Jo, men altså, der findes jo kun drillenisser i december måned. Nej, det har vi været over. Vrøvl! Vrøvl og slutter og vrøvl. Nej, men det er bare irritant, hvis vi ikke spiller efter de samme regler. Betyder du, sagde du ikke vil have din klementin? Altså, fordi alligevel? Du nægter at løbe ind. Jo, jeg vil gerne have klementin. Nå, så vil jeg gerne have klementin. Nej, jamen... Lige for lidt siden var det en mandarin. Kan du finde ud af det? Det er stort set det samme. Prøv at høre, bare fordi du nægter at løbe ind på banen og spille mod os, så betyder det ikke, at vi ikke må løbe ned og score mål. Det kan jeg godt fortælle dig. Det gør det faktisk. Nej, det gør det ikke. Jamen, vi tæller ikke point. Ja, sådan kan man slet ikke godt op. Det er Kirsten Birgit. Ja, goddag. I taler med betjent Samuelsen fra politistationen. Goddag, betjent Samuelsen. Er det Kirsten Hørsholm, jeg taler med? Ja, det er det. Det er det nemlig. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg skal høre, at du i selskab med Rasmus Bro. Mhm. Ja, jeg sidder her. Nå. I er blevet set gå over for rødt lys på gaden her i weekenden. Jamen, er det en robot, vi taler med? Nej. Det lyder som sådan en person, der ringer op fra de varme lande. Og så er det i virkeligheden en robot. Det er bare betjent Samuelsen fra politistationen. Betjent Samuelsen? Mm-hmm. Og hvad kan vi så gøre for dig? Vi er blevet set gå over for rødt. Uha, det lyder ikke godt. Det er det heller ikke. Så I skal indkaldes til afhøring omkring den... Skal vi til afhøring? Ja. Nå. Okay, vi skal til afhøring, ja. Siger du her, betjent altså, Samuelsen. Hvor ringer du fra, betjent Samuelsen? Fra politistationen. Jo, men hvilken politistation er det? Fordi vi er altså... Det er den, der er tættest på. Aha. Den, der er tættest på... Station City? Lige præcis. Aha. I skal til afhøring altså, i morgen. Ja, nå. Du vil gerne indkalde os til en afhøring. Klokken 11.30. 11.30, ja. Så er I det hernede? Ja, altså, det kan vi have. Okay, 11.30 skal vi til afhøring? I morgen. På Istedet? Det foregår på Sprogø. Det foregår på Sprogø? Mhm. Okay, nå. Ja, okay. Nej, det lyder ikke godt. Så må vi hellere, skal vi have en advokat med, eller hvordan? Det kan da godt være. Okay. Men hvorfor... Så gør vi det, her betjent. Hallo? Ja. Og det var 11.30 på Sprogø. Præcis. Det er der, hvor vores nye afhøringslokale er. Mhm. Er det oppe i fyret, her betjent? Ja. Okay. Vi har en etage i fyret. Mhm. Jamen, det må vi jo hellere se og få skrevet i kalenderen sammen. Altså, vi er også travle herinde. Vi skal sende nogle nyheder. Det er en forbrydelse ikke at møde op til afhøring. Ja, men vi skal nok komme. Fino. Så ses vi i morgen. Det gør vi her, betjent. Klokken 11.30. Ja. Og du kommer også? Ja, det er mig, der skal afhøre jer. Okay. Men så må du hellere lægge på nu, her betjent. Jamen, det gør jeg da også bare så nu. Så læg du på. Jeg lægger på nu. Mm-hmm. Hallo?
Hallo? Altså, jeg kan høre dig trække vejret, herre betjent. Læg du bare på. Hallo, herr betjent. Du er, altså, du er stadig på linjen her, betjent. Hallo. Og nu, der live fra Radio 24, Studio i København. Er det verdens dårligste drikke? Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Hvad nu? Nu er han der igen, herre patient. Hvad er crazy, det her, mand? Det er Kirsten Birgit. Det er speaker Allan. Goddag, speaker Allan. Jeg vil bare sige, at jeg vaskede tøj i går. Jamen, tak for info, Allan. Jeg plejer jo altid at vaske mine hvide t-shirts sammen, ikke? Ja, i en hvid vask, ja. Ja, på en dag. Og så... Okay. Så kommer de så ud igen, og så er der så nogle af dem, der er blevet lysåret. Mhm. Og så finder jeg sådan en kæmpe stor rød julesok sammen med min hvide t-shirt. Ja. Det er uheldigt for dig. Og så slår det mig. Hvornår har I haft tid til at komme herover, tænker jeg? Og på den røde jul, så. Blandt min hvide t-shirt. Jeg skulle til at... Jamen altså, hvem har fyldt din vaskemaskine? Jeg har jo fuldstændig opsyn over mit tøjvask. Så jeg ved ikke, hvordan... Altså, jeg var nede i vaskehuset, så har I måttet... Mens jeg lige har kigget væk, så må I lige have været hen. Men... Eller det er jo, der er jo en del hemmeligheder her i forbindelse med julen og sådan noget der. Det kan vi jo ikke sidde her og afsløre, selvom vi ikke er gået i gang med drillenisselejen nu. Men altså, Allan, du må undskylde os. Vi er rimelig chokerede, fordi vi lige er blevet ringet op af en politibetjent, der nej. Har... Hvad? Jo. Nå. Han har simpelthen set os gå over for rødt, og derfor der skal vi til... Hvad? Skal man også passe på med? Ja, ja. Så vi det skal ja, men vi skal altså til afhøring på Sprogø alle steder. Hold da op, så må det virkelig have været noget frygteligt. Ja, nej, altså han sagde jo bare, at vi var gået over for rødt. Selvom vi ikke sådan... Vi har jo ikke lige været sammen her i weekenden, men altså... vi er da rimelig chokerede. Det kan jeg godt forstå, når man sådan bliver ringet op politiet. Ja, så der er ikke andet at gøre, end at vi må tage til Sprogø i morgen. Nå, men jeg havde da egentlig sjovt, fordi jeg havde da egentlig også tænkt mig, at jeg skulle køre på et tidspunkt. Men det var mere sådan, jeg tænkte, jeg tager sådan en efterårstur omkring ud til Vesterhavet. Jamen, det er da dejligt. Så kan vi ligesom være køre sammen i tanken. Mm, jeg kunne faktisk ikke køre. Vej, Allan. Ja, det ved jeg da godt, men derfor kan vi jo godt bare være sammen i ånden. Mm. Snakker I også altid, når I kører? Jeg snakker nemlig altid, når jeg kører. Allan, det er jo sådan, at det er en arbejdsplads, det her, hvor vi går ind for at få noget arbejde for ham. Vi kan godt tale om, hvorfor vi snakker, når vi kører. Vel? Nej, men jeg tænker bare, det kunne godt være, at I gjorde det samme som mig. Hvad snakker du, Allan? Vil du gerne sige det? Nå, nej, men jeg mener bare, man er jo. Så kører man ind forbi en tankstation, og så køber man pølse, så kører man ind forbi den næste tankstation, så køber man en pose chips, ikke? Og måske noget drik, for så bliver det lidt tørt og spiser lidt chips der. Altså, så kunne man for eksempel... det er jo meget svært at finde de der tyggegummier, det her, ikke, om vi kan huske dem der... hvad hedder det nu? Jenka? Det er ligesom at vinde jackpot, ja, når man finder dem. Det er rigtigt. Det er jeg faktisk meget enig med dig. Dem har jeg ikke set lang tid. De koster jo ikke 50 øre længere, jo. Tror de har sat prisen op, ikke? Jeg tror nok, de har. Ja. Men ja. Det er faktisk meget sjovt. Og så der er også nogle steder, hvor man kan købe sådan nogle piber. Sådan nogle majspiber.
Dem kan du ikke spise. Jeg ved ikke, jeg ryger jo ikke, så jeg ved ikke, hvorfor jeg køber dem, men jeg synes bare, det er sjovt at have. Og så kan man også, så er det nogle gange, så hvis man lige mangler en ny vinduesvæsker, så kan man lige køre ind til tankstationen, så kan man lige købe sådan en. Mm. Eller noget sprinklervæske kan man også køre rundt og købe. Men altså, det er jo så mere til bilen, det er ikke så meget snack, men altså, ja, det er jo det der med, der er så mange steder, der har grillbar, ikke? Så kan man få en burger sådan til aften, hvis man nu har lyst til det, eller en grillkylling. Så er der også nogle, de har et meget, meget stort udvalg i blade, jo. Så kan man købe nogle blade om ting med fotografi, eller... Ja, hvad man ellers godt kan lide, ikke? Altså... Man putte luft i sine dæk og sådan noget, man så kører rundt til de her forskellige sensationer. Så se lidt naturen også, ikke? Det er også det, det, er også det handler om, ikke? Man lige ser lidt naturen. Mm-hmm. Kan man få et stjerneskud, for eksempel? Ja. Vi kører salt. Ja, vi skal jo så til Sprogø i morgen, jo. Ja, der er ikke noget for det. Jeg tror ikke rigtigt, der er noget der. Nej. Man kan også køre, altså, ja, det er jo sådan lidt, det er lidt inden, men alligevel ikke, altså i Brogs for eksempel. Ja. Er nu, de har sådan, at nu de har en eller anden delikatesse der, når der er Brogs. Eller en kage, de har der. Drømmekage? Nej. Jo. Nej. Jo, det er da drømmekage, ikke? Drømmekage, er det ikke fynsk? Nå, nej, du tænker på brunsviger, ikke? Ja, det er brunsviger, jeg tænker på, ja. Hvad med den? Nå, det er bare, godt. Jeg synes, jeg bare husker, man fik et eller andet i Borsta, som ikke er et tjerneskud. Nå, men man kan også køre op til, altså, så er det jo, altså, Blokhus Lykken. Lykken er lidt mere party om sommeren, men det er jo selvfølgelig efteråret nu, ikke? Så, altså. Mm. Og så Skagen, ikke? Så kan man ender med Skagen. Skagen, ligesom ja, det er dejligt. Ja, det er meget. Nu har jeg, altså, jeg kan så desværre ikke, jeg har ikke også køre helt ud mere. Helt ud til... Har du ikke lov til det, Mino? Nej, altså jeg havde sådan en kæmpe stor... sådan en kæmpe stor dæk, som kunne køre på sandet der helt ud til. Men jeg må ikke køre derud længere. Jamen, men så må man, ligesom... Altså helt ud. Det er der, hvor det sjove er at komme ud og se vandet slås sammen. Ikke? Det er det, der er sjovt at se. Mm, ja, helt klart. Ja. Yes. Men I skulle så også ud og køre i morgen, ja? Ja, altså, vil du sikre os, at vi tog afsted, eller hvad? Nej, men det var bare, I sagde det jo selv, så tænkte jeg, det var da sjovt. Jeg har også lige skulle køre det. Jamen, prøv at høre, vi skal nok være der. På Sprogø. Ja, det skal man da, når politiet spørger, siger, man skal være der. Ja, det er jo det, vi udmærker og klar over. Mm. Så det er også derfor, vi tager afsted. Så står vi derude. Mm. 11:30, ikke? Mm. Så hvis du snakker med politimanden der, så kan du jo bare sige, at vi kommer. Jeg er ikke blevet ringet op på politiet. Nej, selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Men altså, vi kommer. Ja, men det håber jeg da også, I gør, når politiet beder om at komme. Ja, Allan, det har vi fået slået fast. Men ellers har du godt styr på drillenisselejen? Ja, jeg ved ikke. Jeg er ikke rigtig startet endnu. Nå, er du ikke startet? Nej, men jeg kan da. Der er nogle andre, der starter for mig, så det kan da være, jeg skal til at starte op på det. Ja. Mm-hmm. Altså, det er jo meget ondt med sådan en kæmpe stor julesok. Altså, jeg tror slet ikke. Altså, jeg mener, det er jo sådan en størrelse 52 eller sådan noget. Jeg mener det slet ikke. Altså... Altså, ja, der var ikke noget. Der var ikke noget derinde. Jeg prøvede at kigge, om der var noget. Okay. En check eller gavekort. Nej. Okay. Okay, da okay. Ja. Så. Men det regner her i Aarhus. Ja. Jeg tror også, det er det ikke begyndt endnu, men det skulle blive regnvejr herover i hvert fald. Mm. Det er ikke sneer. Jeg hedder, når det sneer. Det er så træls. Altså, man kom, det, altså sne, det, folk de siger, ja, det er så hyggeligt med sne og sådan noget. Jamen, det er det også. Det er også hyggeligt med sne. Men det er også så skide irriterende. For
Fordi man kan ikke køre med sin bil rundt. Så skal man have alle mulige ting på dækkene og køre rundt, og jeg ved ikke. Det pusler lige min brød. Okay. Hvad siger du? Allan? Jeg siger, sne er hyggeligt nok, men det er så træls rent praktisk. Alt går i stå. Det var du tænkt med til mig. Man kan ikke køre. Nej, man kan ikke køre. Man kan ikke køre rundt med sin bil, og busserne kan ikke køre. Togene kører ikke, så pludselig så er der ting, der fryser fast. Ja. Jamen, vi har jo ikke så mange af de der dage, trods alt, hvad? Hvor det bliver rigtig koldt, og der bare ligger sne over det hele. Det har vi jo ikke rigtigt. Jeg så lige, husker du, 1978 på DR2. Og der var altså kæmpe snestorm i 1978, kan jeg godt sige dig. Nå, okay, ja. Ja, jamen det var det, jeg siger. Det er jo ikke noget, vi er udsat for så ofte længere. Ja, det var der i 78. Jo, men her i 2017. Hvad er det? Det er bare Kirsten, der skal se et eller andet. Hvad? Nej, jeg bare tal videre, Allan. Jeg ser lige her hans høje. Ja, men der er også mere slud, for eksempel. Det der er sådan en mellemting mellem sne og regn, ikke? Det er sådan, det er også bare sådan, det er bare træls. Altså, det er ikke engang enten eller. Altså, nej, ja, så hælder okay, sne. Så hælder kan jeg godt acceptere, fordi det ligesom bare er så definitivt på en eller anden måde. Ja. Kommer der, lad os smide. Men altså, slud, det er simpelthen, det er bare sjovt, og det sætter sig på en sko. Mm. Og det er koldt, og det er øv. Ja. Og så er jeg altså mere... Der er mere så sådan en jævn temperatur. Hvad? Sådan en 23-24 grader. Ja, ikke for varmt. Det skal ikke blive for varmt. Nej. Det er jo optimalt, ikke? Nej, og der synes jeg, der er vi heldige her i Danmark. Der har vi jo de der få dage, hvor det er varmt. Jeg kunne ønske at gøre noget, Lars. Og det der med det, altså, det er jo... Det handler om ligesom at være i balance. Ja. At man ligesom ikke svider for meget, ikke fryser for meget. Mm. Man hele tiden har sådan en... Er godt tilpas. Hvad, har du ikke så meget arbejde for tiden, eller hvad er det? Det har han død. Hvad tænker du? Nej, om du... om der var gang i butikken? Der er der masser af gang i butikken. Også i dag? Ja, hvorfor skulle der ikke være gang i det? Jeg holder lige pause nu. Nå, okay, ja. Jamen, du er jo din egen herre. Ja, han er gennemt frem. Der er ikke noget blod, ikke noget blod. Og ellers... Det er blod, hvis man begynder ned ad den. Man ikke kender også de der sommerdage, ikke? Hvor det bare er så varmt, hvor man bare sidder inde i skyggen, ikke? Hvor man ikke kan lave andet, hvor man kun kan dages. Og det er selvfølgelig også meget dejligt. Så kan man ligesom sige, jeg kan ikke lave noget, fordi det er varmt. Det er ham, det er hende, hvor arbejder dagen, eller han har skudt. Men det er jo... Altså, jeg synes heller ikke, man skal da ikke brokse over, når det er godt vejr, eller sådan. Jamen, det er det. Men jeg ser bare begyndelsen og slutningen, men det gør meget godt. Det er lidt syg, faktisk. Og så er hun gravid, og, nå, det er ikke så godt. Og nu er han opstand gennem standen, ikke sandt? Så er det helligånden, hun er gravid med. Det blæser så meget, altså. Ja, det er lidt for noget. Jeg synes da også, jeg kan mærke, at jeg har en forkølelse, der er lidt på vej, men som aldrig rigtig kommer igennem. Så sidder bare lidt i halsen, ikke? Men altså, det er bare altså, mit bord er ude på altanbæltet her, altså. Ja. Det bor? Men nu går han ned, der er en masse andre døde ude i grunden. Det er væltet. Ja. Ja, jeg gider ikke at gå ud og rejse der, fordi jeg ved, hvis det bliver så lidt igen, så falder den ned igen. Ah, flashback. Det er også rigtigt nok, men du skal da også have havemøblerne indenfor, skal du ikke? Det er en altan. Vi skal så have det ind her i en soveværelse, eller hvad? Ja, men det gør jo godt. Jeg ved ikke, om det er noget, der kan ruste. Er det træ, eller er det metal, eller hvad? Nej, metal, tror jeg. Ah, det er det fra begyndelsen der, hvor bedst. Kan du godt lide det? Jeg fandt det ned på. Hvad siger du? Han er nede ved en gade, nede ved en stor skrald. Nå, så døde han. Når du fandt det? Ja, så jeg har slæbt det med. Nå ja, det er jo det gode ved Aarhus, at man bare stiller sit gamle lort ud, ikke? Og så kan jeg... Og nu, live fra Radio 24, ja, tager det her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Nej, det fik jeg ikke sagt. Sissel, lige et øjeblik med nyhederne. Ja, jeg har derinde. Det er Kirsten Birgit her. Ja, det er Allan. Goddag, Allan. Goddag. Hvor hyggeligt. Ja.
Og hvad skylder man æren? Nå, men jeg vil bare sige, at vi behøver altså ikke at tænke på hinanden, når vi er ude og køre alligevel, fordi jeg kom sgu ikke ud og køre, så det var fordi, det regnede mig også ikke. Nå, jamen og... altså, vi desværre heller ikke kom ud og køre, Allan. Nå, men så behøver vi jo ikke at tænke på hinanden. Så kan vi jo heller ikke snakke. Nej. Jeg sidder bare og snakker hjemme i stedet for. Hvor ærgerligt, at vi ikke lige kom ud og køre i dag, hva'? Ja, den gik ikke. Jamen, var det ikke noget med politibetjent, der havde sagt, at I skulle komme? Jo, det var der nemlig. Jo, vi synes, det var lidt langt at tage en helt fri arbejdsdag for at køre til Sprogø og blive afhørt, fordi vi havde gået over for rødt alder. Det kan du vel nok forstå. Også selvom det var en rigtig politimand, der havde også ringet. Også selvom han bliver ringet op og tager en rigtig konstabel der, ikke? Ja. Som siger fino. Jeg vil ikke tåre det. Fino. Ja, det sagde han. Så hvis hvad der laver I så? Vi er på arbejde, Allan. Ligesom i går. Vi er på arbejde. Vi har nogle nyheder, vi skal melde. Ja. Ikke også? Okay. Så vi bliver nødt til at lægge på, Allan, ikke? Okay. Jamen altså, jeg skal også bare lige... Ja, det er godt, du. Høre, hvad I lavede. Ja, det er fint. Det er fint, Allan. En pose chips og noget dip. Okay. Det er også meget godt, det kommer ud i bilen, fordi altså, dip, ikke? Jeg har prøvet at have sådan en kop på instrumentbrættet med dip, ikke? Som så bare røg ud over det hele. Og klar, altså, jeg finder jo stadigvæk sådan nogle små dill-ting nede i instrumentbrættet. Mm. Er det frisk dill, eller hvad? Er det frisk dill, den dip? Kims. Nå, okay. Det er den bedste. Altså, deres holiday. Deres holiday. Dip i dippen, dip, ikke? Dip i dip, Johnny Depp kommer og dipper dutter med en ordentlig dip-dup-dip. Kender du den? Altså, der er en fest i Hollywood. Jeg tror, du har fortalt hvor Diff kommer, René Diff kommer ind til med en skål majones til Johnny Depp. Den starter med Anders Bierkow. Anders Bierkow har været til en fest i Hollywood. Nej, han kunne godt tænke sig at komme til en fest i Hollywood. Sådan. Og der kunne han godt tænke sig, at der skete følgende, at René Diff havde en stor skål majones, som går hen til Johnny Depp. Nej. Hvad er der? Lad mig nu fortælle. Det er Anders Bierkow, der godt kunne tænke sig at gå hen til Johnny Depp. Det er sådan, det er Anders Bierkow. Med en skål majones, og det er det, der ikke giver mening, jo. Med en skål majones og sige, hvad vil du... Vil du dip din dip-dip-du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 p-d
klip til Anders Birkhoff. Dip dup dup. Jeg dæmmer ikke min dibidutti dippen dip dup. Og så siger Anders Birkhoff så, men så kommer han diff. Og han siger så, vil du diff din dup dippen dup ned i dippen dup dip. Holiday er min favorit. Okay, det er også fint. Tak skal du have. Vi snakkes ved, Allan. Vi har ikke tid mere til at tale med dig. Vel? Farvel. Hej, hej. Godt med udsigt. Så er du ude. Det er godt. Vi tager nogle... Altså, jeg har den her på YouTube, hvis du vil... Hvad nu? Hvad nu? Nej, vi skjulte nummer lige der. Det. Det er Kirsten Birgit. Ja, goddag. Nej. Jamen. Kan du høre, hvem det er, der ringer til dig? Ja, det kan jeg godt. Det er betjenten, betjent Samuelsen. Jeg står hernede på Sprogø. Mm. Ja, vi kunne desværre ikke komme her, betjent. Ej, det var da utroligt. I kunne ikke komme til en afhøring? Nej, vi kunne desværre ikke. Vi har et arbejde her, betjent. Det må du vel kunne forstå, at vi har et arbejde, hvor vi skal melde nyheder ind hver dag, og fordi at nogen har set os grå for rødt, så har vi altid ikke tid til at tage til en afhøring på Sprogø. Det kan du vel forstå. Er der noget bevis for det, måske? At? Ja, at vi er gået over for rødt, for helvede. Det har jeg masser af beviser på. Okay, er der noget kameraovervågning, eller hvad? I er udeblevet fra en afhøring. Mm. Hvad bliver konsekvensen? I kan få en bøde. Er der. Nå, og hvordan, hvor stor beløber den sig så til at være? 10.000 kroner. Puh, er der.
Sikke noget for alene for at gå for rødt. Det sørger man noget en pengemaskine. For at udskrive fra afhøringen. Nå, det er det, bøden behøver jeg givet for. Ja, men der må vi jo hellere få betalt den. Hvad med, du sender et officielt SIU-kort her på Gent? I kan betale nu på MobilePay. Synes du ikke, politimanden talte mere jysk i går? Jo, han er anelse mere jysk. Nå, og hvilket nummer skal vi så MobilePay til, her betjent? Politiets nummer. Ah, politiets nummer. 1448. På 55 55 55 54 55 55 54. 3 gange 55, 1 gange 54. Det er jo politiets nummer. Det er politiets nummer. Okay, det er godt, du. Ved du hvad, det gør vi her, betjent. Jeg venter. Ja, men så må du have en god dag. Jeg vil bare gøre opmærksom okay. på, okay. at hvis I ikke betaler bøden, så kommer der endnu en bøde. Ja, så send du en rykker, du, ikke? Du har måske adressen. Det kan jeg få. Ja, okay, det tænkte mig. Okay, Sissel, cut mig ud. Farvel, du. Så er du ude. Helt ærligt. Ej, det er så pinligt. Det er pinligt, drillenæsseri. Helt ærligt, hvad fanden tænker han på? Men man nænder bare ikke at sige det. Jeg tåler dårlig meget dårligt. Det gør jeg altså. Nu bliver jeg snart nødt til at sige noget. Jeg leger med på lejen lidt endnu. Du kører bare, Sissel. Mm. Og nu. Live fra Radio 24, synes jeg. Jeg tror aldrig, jeg har givet mig så meget en rolle før. Hold kæft, mand. Ej, nu kan jeg simpelthen have 10 grip næstrik. Den kommer! Nej, ikke nu. Ej, kan det... du ikke med det? Et eller andet måske. Et eller andet måske. Det er ikke den 1. december endnu. Måske skal vi forgifte dyrene. Nå, nej, der er ikke nogen dyr her. Et eller andet, hvad kan det være? Hvad med at vente til den 1. december? Nej! Nu har jeg det! Sissel, ring til Torben Sangel. Ja. Det er Torben. Nå, vækkede jeg dig, Torben? Nej, jeg er på arbejde. Nå! Er du på arbejde i en hængekøje? Nej, jeg var i byen i går, så jeg er lidt rusten. Ja, men der skal jo også være tid til det hele. Ringer du for at tilbyde mig en artikel om, hvorfor folk de fotograferer deres mad i skåle på Instagram, eller hvad har du gang i? Nej, men det er da en glimrende idé til Zetland. Du er godt klar over, at Lars Dallager, han skrev sidste år en artikel om de der syltetøjsglas i Politikken. Nå, så du har undersøgt det. Du blev alligevel en lille smule interesseret, da jeg ringede. Hvad vil du? Torben, lad nu være. Lad nu være med at være så hård. Har nu tillid til mig, Torben? Hvis der er nogen, jeg ikke har tillid til, så er det nok dig, Kirsten Birgit. Nå. Men jeg kan da forstå i en meget lang long read i Zetland om tillid, som du har skrevet, at tillid er så vigtig, så vigtig. Ja, det er det. Lige præcis. Så det skulle du måske til at... Ja, det er sgu da dig, der ikke har tillid. Ja, og har du givet mig grund til at have tillid til dig? Fanget i ordet! Har du givet mig grund til at have tillid til dig med dine hestehandler-tricks og manipulationer? Jeg ved ikke hvad. Jeg har altid behandlet dig med den ypperste respekt, Torben. Det har du i hvert fald ikke. Og hvornår har jeg været respektløs over for dig? Det er jo ikke mig, der står og hiver min kønsdel frem nede i kronarmersudstil. Med falske penge. Eller da du prøvede at ringe til mig for lige at høre lidt om Roger Morrison, så du selv kunne skrive en nekrolog. Det skulle da... Var du i gang med... Ja, folk! Nå, så bliver det ro. Så lad os slå en streg over det, Torben. Nå ja, det kunne du lide. Har du ikke lyst til sådan en godt glas portvin med Kirsten Birgit? Hvad vil du? Du har en plan med... Nej, jeg vil bare invitere dig på et godt glas portvin! Men det er jo aldrig sket, at du ikke havde en bagtanke med noget. Jo, jeg har den bagtanke. Jeg synes, det er længe siden, vi to har set hinanden i øjnene, Torben. Og jeg tænker, at det skal vi få gjort noget ved. Tag nu min hånd. Kan du tilgive mig? Jeg kan prøve. Hvor og hvornår?
Der ligger en nede ved Kongens Have, hvis nok. Er der ikke en portvinsbar? Jeg kan lige finde ud af, hvor det er, så får jeg lige Sissel til at sende det der, hvor det skal være hen. Så kan du lige smutte i dine regnbukser, og så gå dernede, ikke? Nå, det var det, du skulle lige have en bemærkning. Nej, overhovedet ikke. Lad nu være, bare fordi jeg synes, at voksne mænd burde have en paraply. Men altså, det er der intet med det at gøre, Torben. Vi er nogen, der cykler på arbejde, og så er det rigtig smart med nogle gode regnbukser. Åh, ja. Men nu er I Røde jo kommet ind i miljøteknikforvandlingen en gang til. Så må det ikke, der bliver åbnet nogle nye busbaner. Vi Røde snakker. Du skal sgu da ikke bilde mig ind med det Karl Marx-skæg, at du ikke stemmer til venstre for midten, Torben Sangel. Og lige frem Liberal Alliance materiale, vel? Har nogensinde set en fra Liberal Alliance i en regnbuks? Det ved jeg sgu ikke, vi har, men liberalister, de har været også fri til at gå i præcis det tøj, der passer dem. Jo. Det skal der ikke nær være det, men altså, man kan jo godt have en lille sådan form for. Jeg synes bare, vi skal mødes til et glas portvin og tale om det. Det kan godt være. Så må vi se, om vi kan skilles i almindelighed. Ja, må ikke, Torben. Jeg glæder mig til at se dig, ikke? Kan du have det godt? Ja, lige meget. Hej. Godnat. Hej. Godnat. Fik ham. Der fik jeg ham. Fik du ham? Godnat. Han lå jo og sov. Men så siger man sgu da ikke godnat. Nå, nej, men... Nej, der fik du ham måske. Mm. Det kunne faktisk være, han kunne vende ting lidt på hovedet. Med sin humor, tænker jeg på. Og du har jo masser af humor. Jeg har masser af humor. Ja, så du kan jeg besat... har utrolig meget humor. Ja. Men så meget humor har jeg altså ikke. Apropos humor. Jeg kan godt sige dig nu, Kirsten. Hvad kan du godt sige mig? Det i morgen, jo. Så bliver drillenisselejen jo skudt i gang. Mm-hmm. Og jeg kan godt love jer for, jeg kommer, kommer altså til at finde på nogle ret vilde drillerier. Nå. Ja. Hvad kunne det for eksempel være som så? Jeg går ud fra, at det er ham, jeg taler med nu. Ja, det er det, kan vi godt sige. Jamen, du kunne jo for eksempel... jeg skal jo ikke afsløre for meget, men jeg vil i hvert fald ikke lige være den, der ringede på hjemme hos dig. Jeg ringer ikke på hjemme hos mig selv. Nej. Altså, jeg går... Ja. Men... Jeg vil ikke lige være den, der åbner døren hjemme hos dig. Ja, ellers så... Men jeg vil heller ikke... Hvis jeg var dig, så ville jeg holde rigtig godt øje med mine strømper den næste måneds tid her. Jeg bruger ikke strømper. Og du bruger da strømper? Men nej. Strømper? Ja, hvad så? Strømpebukser da? Nå, strømpebukser, ja. Det var jeg lige holde lidt øje med. Nå, hvorfor? Jamen, der kunne ikke noget... Nej, jeg vil ikke afsløre for meget. Nej, det ved jeg altså ikke. Men det er i morgen, det går løs, så starter vi officielt. Men det gør i hvert fald ikke en kødnål dernede, det ved jeg jo. Hvorfor skal du sige sådan noget? Det er jo ikke sjovt. Det kan vi også lige blive enige om. Lad os lige trække en grænse, hvad jeg tager. Min grænse går ved kødnen. Nu kommer jeg til at tænke på det for helvede. Jeg vil ikke have, at der er nogen, der laver sjov. Lad være, Kirsten. Grænsen går ved kødnål for mit vedkommende. Hvor går din grænse? Jeg skal nok respektere den. Vil din grænse også gå, hvis jeg tog ned og købte en stor frankfurter og puttede en kødnål ned i enden på det? Sådan på langs. Ja, prøv at høre. Kan vi ikke bare lade være med at lave... Ikke drillerier med kødnål, okay? Hvad med sådan små majskrøn? Lad så være. Jeg vil... Dem med tre tænder. Det kunne være, at vi lige skulle ringe til Allan og høre, hvad han har gang i. Så man kommer til at afsløre sig selv, den idiot. Sissel, ring lige til Allan. Og jeg vil også lige spørge, hvor hans grænse går, fordi jeg synes ikke, vi skal ikke lave sjov med folks grænser. Vi skal ikke prøve at rykke dem. Det er da netop der, det er sjovt. Nej, det er fandme ikke. Jo, det er. Jamen, du har ingen humor. Jeg har masser af humor. Masser af humor. Ja, hallo. Altså, hvordan kan det være, hver eneste gang, at vi løfter en knogle herinde for at ringe ud til nogen? Så er det som om, at alle ligger og sover. Altså, hvad fanden er det for et samfund? Det er Kirsten Birgit. Og Rasmus. Og Sissel. Jeg ligger lige og kommer til mig selv igen.
Efter hvad? Ja. Jeg var i detentionen i aftes. Nu igen? Men nej, først så er jeg nødt til lige at sige det her. Prøv at høre, det her nisseleje, det er som jeg tager overhånd. Jeg vil gerne frabede mig nu, at I laver flere ting på mig. Hvor? Hele dagen i går. Hvor trækker du grænsen? Vi sidder lige og snakker om grænser. Hold lige. Hvad siger du, Holland? Jeg gik hele dagen i går. Aha. Med min venstre sko på min højre fod. Og min højre sko på min venstre fod. Der var simpelthen en, der byttede om på min sko. Og det siger bare, det her nisseleg halløj. Det stopper nu. Så din grænse går ved at bytte om på sko, eller hvad? Det gider ikke. Hvorfor gør I det? Men Allan... Det er simpelthen over grænsen. Baserer du dit valg af hvilken sko, du tager på hvilken fod, på hvor de er placeret, og ikke på, hvordan de ser ud? En fod er jo ikke symmetrisk på den måde, Allan. Jeg ved bare... Hvad ved du? Jeg tog skoene på. Ja, det er jeg prøver at sige til dig. Hvis du gider lidt efter, hvad jeg siger. Nå. Det er. Jeg tog skoene på. Som de stod bare klar. Jeg stod dem på. Og så er der nogen, der byttede dem rundt. Mm-hmm. Jamen. Altså, Allan, det er ikke os. Jeg er ikke taget til Aarhus for at bytte rundt på din sko, Allan. Så mindre din sko står i Zürich, så er det altså ikke os, der har noget med det at gøre. Men vi varsler dig bare, Allan, fordi det er jo i morgen, nisselejen sådan rigtig går i gang. Ja? Alt det, der har været indtil den nu af drillerier, det har jo bare været... Nalle har jo ikke været i gang med noget før, vel, Allan? Nå, der har været lidt i gang. Nå, har du det sikkert? Ja, vi synes jo nok. Ja, det er derfor, jeg var i den station. For at udgive dig for at være en politibetjent. For verdens dårligste nisse-drilleri. Eller hvad? Var der nogen, der sagde, hold, du må ikke gå og drille så dårligt. Nej, altså, det er åbenbart ikke alle, der synes, det er sjovt, at man går rundt i folks private hjem. Og så når de spørger, hvad laver du der, så siger jeg kigger bare efter min kollega Louise. Det skal de her igen. Jeg synes, det er sjovt. Jeg kan slet ikke bestå. Okay. Så bliver jeg sgu anholdt, du. Hvad? Hvad er det, du fortæller mig? Går du ind til fremmede mennesker og stiller dig i deres hjem, eller? Ja, så venter på, til de kommer hjem. Og så kommer de hjem, og så bliver det. Så siger de, hvad laver du her? Så siger de, jeg leder efter min kollega Louise. Din kollega Louise? Ja, eller en, der hedder Thomas. Thomas og Louise? Ja. Og hvad sker der så? Hvad gør du så? Hvad sker der så? Det slet ikke. Men så siger de, at jeg skal gå. Så går jeg igen. Allan, jeg er simpelthen bange for, at du har misforstået nisselejen engang. Det er jo os, du skal drille din nok i. Jeg skal drille, ja. Du skal ikke, altså... Nej, altså... Skal du ikke gå rundt i alle mulige andres private hjem, Allan? Har du nogen... Og spørge efter Louise, altså, hvad er det for noget? Ja, altså, har du nogen relation til de mennesker? Var du med i en nisselej med dem, eller hvad? Nej. Skal være det? Nej. Jamen, jeg tog Arriva-toget til, så tog jeg to stationer, stod jeg i Helsten og gik rundt derude, og de tog de heller ikke så pænt derude, så tog jeg hjem igen, så her i år, så kom politiet sgu i aften, så... Så blev du anholdt? Mhm. Hvad sagde du til politiet så? Så sagde jeg, at jeg leder simpelthen efter Louise. Du kørte den også på dem? Ja, men det er, hvad de ikke vil med. Jamen, altså, hvor lang tid holdt du joken, om man så at sige, kørende? Ja, indtil jeg så kom ind i detentionen, så måtte jeg sige, prøv at høre, det er fordi, jeg er med i noget, der hedder en nisseleg. Ja. Hvor man skal drille hinanden. Ja, ja. Drille hinanden. Ja. Altså dem, der er med i nisselegen, ikke? Jamen, alle ikke. Om alle er det? Er alle ikke med i sådan en nisseleg? Nej, altså man bliver enige om, hvem... Ja, Allan, du har forbrudt dem mod privatlivets fred, det kan jeg lige så godt sige, som det er.
Altså, så er det bare derfor, jeg blev arresteret. Du må i princippet godt gøre det hjemme hos en af os, fordi vi er med i drillenisselejen. Det nok, kan vi forvente, at vi er indgået i kontakt med hinanden. Den, den er lidt grov, vil jeg sige. Og, altså, jeg vil synes, det var... Ej, det var lige over grænsen. Fordi, du skal tænke på, Allan, de kender jo ikke dig. De ved jo ikke, hvorfor... Ikke med i sådan, de ved jo ikke, hvorfor du jo, er der. Altså, alle kan i princippet godt være med i sådan en drillenisse. Nej, nej, men altså, de er jo nødt til at blive inviteret med, ikke? Men... Du er nødt til at vide, hvem der er med i drillenisselejen her. Og, og... Ja, alle ikke det. Nej, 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 nej. Så misforstår du. Du kan drille også, Allan. Det var... Nå, I er så med. Vi er med. Kirsten, Sissel og mig. Vi er sådan en lille firekløver her. Det er os, der har drillenisselejen. I fik det til at lyde, som om alle... Nej, det er for at sige, at det er en meget udbredt måde at sprede spasamor i december måned. Jamen, så er det bare frit spil. Nej, jeg tror, de har nogle andre nisseleje, dem, som du går ind hos. Altså, de har måske... Jamen, den samme leje, bare med nogle andre. Altså, de er drillenisse for nogle helt andre mennesker, som vi ikke kender, Allan. Det skal du tænke på. Okay, jeg spørger bare lige en gang. Hvem skal du drille nu? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg skal da ikke drille nogen lige nu, i hvert fald, fordi der bliver jeg arresteret. Nej, ja, ja. Men, i men morgen... det er, fordi du skal finde på nogle andre ting, end at bryde ind i folks hjem, Allan. Det kunne for eksempel være... Hvis døren var låst, gik jeg ikke ind. Hvis døren var åben, så gik jeg ind. Så det er jo i princippet ikke en brud. Du er ikke blevet inviteret indenfor, Allan. Havde det været i Florida, havde de skudt hovedet af dig. Jeg er jo ikke en vampyr, vel? Hvad? Det er jo ikke, fordi jeg kan bare gå ind. Bare gå ind? Vampyrer kan ikke gå igennem vægge, Allan. Det er den forkerte mytologi. Du tænker på en poltergeist. Nej, men det er jo rigtig nok, at Grev Dracula for eksempel, han kommer forbi, så skal han inviteres indenfor. Nej, endelig ikke. Endelig ikke det der. Jamen, har jeg misforstået noget? Grev Dracula, han skal da inviteres ind. Hvad skal han? Ja, når han kommer og banker på. Så skal man invitere ham ind. Ja, det er først der, han... Så kan han ikke gå ind. Ja, det er rigtigt. Ja, men altså, sådan men det giver det der, den analogi, at der overhovedet ikke holdbar i din situation, Allan. For du er netop ikke blevet inviteret ind af nogen. Den holder overhovedet ikke. Den er jo omvendt, jo. Lad være med at spille Grev Dracula-korten, når du ikke aner, hvad du taler om, Allan. Allan, vi bliver nødt til at løbe nu, for vi skal lige i Borgrup-kartoteket. Farvel, Allan. Jamen, så fint. Hej. Godt mod. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Det her, det er altså den bedste julegave i det. Er der et hagekors på den bog der? Det er Borgrup-kartoteket, der er blevet genoptrykt. Borgrup-kartoteket? Borgrup-kartoteket, Fritz Clausen, Varnesvej, Borgrup, Sønderjylland. Det er en SAP, det store nazi-kartotek. Er blevet genoptrykt. Kartotek over alle nazister? Ja. Og ved du, hvem der er inde på side 329, du? Nej, hvem? Len skrev F.M. Knut, Markus Knuts bedstefar. Er det rigtigt? Han står her. Din telefon ringer. Ja. Det er Kirsten Birgit. Ja, goddag. Hej. Det er betjent Samuelsen. Okay. Hvad kan vi gøre for dig, her betjent? Jeg tror muligvis, jeg har misforstået noget, da jeg ikke har fået nogen indbetaling på MobilePay. Mm-hmm. Nej, vi har ikke overført 10.000 kroner til 5555554. Så det erkender du simpelthen? Ja, god fanden erkender jeg da det. Prøv at høre, jeg sidder og læser i Borgrup-kartoteket. Jeg har faktisk bedre ting så at tage mig til. Så kan jeg kun sige til dig, at så er der yderligere bøde. Hvad? Yderligere blevet hvad? Yderligere bøde, tror jeg. Nå, bøde. Og hvad så? Ja, hvad skal jeg så betale, du? Hvad? 10.000 kroner oveni. Så det er 20.000 kroner nu. Ja. Jamen, det er fint. Vi betaler dem. Vi har ikke mere tid. Det tror jeg, du havde, for den var fæset ind. Jamen altså, jeg afventer jeres betaling. Ja, det er godt med dig, du. Hej. Ind og næste unge. Hvad? Hvad sagde han til sidst? Jeg ved det. Hvem var dum? Og se her engang. Det er også meget interessant. Robert Harling? Percy Harling? Hvem er det? Har du en... Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schøtz-Krets Hørsholm.
Er du ikke sød at være med at stå der og dinge? Det er jo ikke Christiansfeldt, det her. Jeg vil bare lige sige et par ord. Ja. Kære venner, kære kollegaer. Gud, nu stopper han. Nu siger han op. Nej. Ej, det må du ikke gøre. Nej, det gør jeg ikke. Nå. Tak fordi du lige vil komme herind i dag, Sissel. Det er så lidt. Ja, det er jo den 1. december. Og, det er sørme, det er sandt. Ja, det er det. Og dermed skyder vi jo gang i Drillenisselejen 2017. Det er ikke det, der skal være i fokus i dag. Ja, nej, selvfølgelig. Altså, fordi arbejde. Vi har langt vigtigere ting at tage os til. Blandt andet bliver jeg nødt til at have en snak med Sigøjnerbaronen, og sådan er det bare. Sigøjnerbaronen? Jørgen, omkring nå. Hele den her sag om Claus Oxfeldt, okay. Der nu har fået en undskyldning ved at bruge bøllemetoder. Okay. Det vil jeg ikke finde mig nej, i, bare nej, med nej. Mig. Jamen... Hvad kan jeg så til? Hvad kan jeg risikere her? Jeg bekymrer mig overhovedet. Gider du godt lade være med at stå og dinge? Jamen, det var fordi, jeg lige ville skyde Drillenisselejen 2017 det i gang. Det bliver ikke i dag. Okay. Det må vente til i morgen. Jamen. Sissel, vi tager nyheder nu. Og så, Rasmus, vil du være venlig at fise ind og hente Jørgen. Nu? Ja, nu. Nå, ja. Men... Skal jeg bare sætte dem i gang, så? Sissel, du ved jo godt, hvordan det forløber. Okay, altså, glædelig jul, siger jeg bare så. Ja, glædelig altså, jul, ja. Du! Ja. Kør! Ja. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Vælger ikke at gå i et medie, som er Danmarks næststørste taleradio. Hvad siger det så om den måde, han forvalter sit job? Det kan man diskutere med hans bestyrelse, men for mig er det vigtigt, at han også går i, ja... Hvad fanden er det her? Hvorfor er der pebernødder på mit keyboard? Nå, jamen det er jo... det er fordi, det er ved jo... Du hvad? Ja, undskyld, ja, men det er fordi... Jeg det, sidder her og skal tweete til Claus okay. Oxfeldt, og så er der pebernødder overalt på mit keyboard. Det er jeg på en eller anden måde glad for. Jamen det drejer sig... Ja, jeg kan godt, jeg arbejder oven på pebernødderne, det er fint nok. Jamen du kan bare... Du bruger bøllemetoder og hvad? Og er fuld af løgn. Det er sandheden i den sag. Du skal ikke vise dig herinde igen, før vi har fået en uforbeholden undskyldning for din utidige opførsel. Kan du ikke det? Kirsten, det er jo en vanskelig situation at stille mig i, fordi det bliver jeg nødt til at gå ud og tænke over, okay. Hvad du kan. Tweet, så må du finde ud af, om du vil fyre mig bagefter. Ah, sådan er der jo ikke. Altså, det er jo så godt at tænke over. Jeg er ikke pang. Du kan bare fyre mig. Jeg kan sagtens blive været over på detektor. Det er ikke noget problem. Men der har de ikke været på detektor. Jo, men Christoffer og jeg vil være et fantastisk tag team. Okay. Men jeg går ud og tænker over det, men jeg vil godt lige sige til Rasmus på vej ud af døren her, at vi har fået en super idé, nemlig at herop til jul, at du går ned og laver en voxpop om ned på gaden med folk. Kan de lige an, eller kan de lige gås til jul? Ikke? Det synes jeg er super relevant, og det rammer rigtig godt. Vi vil gerne have fat i nogle flere lyttere, så det, hvis du kunne lave et par stykker af dem i næste uge. Men det har vi snakket om, Kirsten, ikke? Yep. Men jeg tænker... Så står jeg her og får helt dårlig samvittighed over at lagt peber ned på dit tastatur. Og så laver du sådan en der på mig. Hvad er det for en, du tænker på? Altså, jeg skal ned og lave voxpop nu. Jamen altså, jeg troede jo, at du ville sige op, hvis du blev bedt om at lave sådan en voxpop. Det sagde, Tigrid Natrik har overhørt i går, da hun sad ned under gulvbrædderne og lyttede ind på vores samtale. Ja. Men jeg sagde, at jeg ikke ville lave en voxpop, og hvis jeg blev sat til at lave en, så ville jeg sige op. Og det er rigtigt. Det står jeg 100% ved. Nu er det sådan. Nu er det sådan, at fordi vi er i december måned, og julen er blevet rigtig skudt i gang i dag, og det også bliver gjort i det her forum, som vi kalder Drillenisselejen, at jeg bliver bedt om det, så tror jeg nu alligevel, jeg vil samle den handske op, som er blevet kastet. Den vil jeg samle op, og så vil jeg gå ned og lave den voxpop, fordi jeg synes, det er sjovt. Og det er... Jeg må indrømme... Så det har ikke noget at gøre med, at jeg ikke tør at sige op. Jeg er ikke med på, hvordan du kom derhen. Men interessant, at du kan. Slå sådan en knude på dig selv. Nej, men altså, i julestemningens... det er en jule... det var julestemning, ja. Der var sådan. Og selvfølgelig, altså...
En sjov spøg. En sjov spøg, ja. Så, du skal ikke, du får mig ikke. Jeg ved godt, at du vil have mig til at sige op, fordi jeg sagde, at jeg vil sige op, hvis jeg nogensinde skulle lave en vokspop. Nej, det var simpelthen ikke det, jeg ved godt, hvad du er ude på. Jeg tror, at Tigre gerne vil have, at du måske overvejede dit selvbillede. Ja, ja, men... Frem for virkeligheden. Ja, ja, men... Men altså, det kan du så overveje, når du står hernede. Ja, men... På Gyldendøvsgade og spørger folk, om de skal have... Ja, men var det sket i hvilken som helst anden måned, så havde jeg sagt op på stedet. Nå, men fordi det var da heldigt, at kalendervenner Tage lige havde været der så. Ja. Så, så jeg tror, jeg vil gå ned med... Jeg tager da en nissehue på. Ja, gør da det. Det er nogle pebernødder ud. Og hvad var spørgsmålet? And eller gås? Eller hvad? Spiser du and eller gås til jul? Okay. Jamen, and eller gås, ja. Jamen, det er sjovt. Rigtig skægt. Ah. Og bare ned og tage med den almindelige dansker, møde den almindelige dansker. Ja, nej, det, ja. Lytteren. Altså, ja, ja. Lige få sat et billede på, hvem det er, der lytter til kanalen, og hvem der... Skal du også lige klippe det bagefter, måske? Ja, det synes jeg ikke, jeg hørte. Lige lave et indslag til morgen. Det hørte jeg ikke, Jørgen, sige noget. Så de lige kan gå ud og få et stykke brød, mens de sender. De siger, vores kollega Rasmus Brun har været nede på gaden og spørger, var danskerne nu skal nu sagde han ikke noget om, at han skulle nævne. Og så står de også. Nu sagde han ikke noget om, hvem der skulle nævne, om der havde lavet det indslag. Og stød brød i ansigtet på sig selv, mens dit vores, det bliver sendt ud af radioen. Nu har vi hørt den, ikke? Jeg kunne også have spillet mit drillenissetema mange flere gange. Var det for noget, det er? Ja, hørte du ikke det? Nej. Der er alt det... Ja. Prøv lige at gøre det igen, Sissel. Kan du høre, hvad det er for en? Ja, 5-1. Ja, det er Søren Banjomos. Præcis. Så du er ikke den eneste med et drillenisse tema her. Så, men... ja, vi tager nogle nyheder. Ja. Nå. Ja. Altså, hvad er der med dig, Sissel? Ja. Okay. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte... Ja, hele i går nat. Ja, så tog du hjem og sov. Nej, så tog jeg hjem og skrev. Men jeg er jo lånt noget i Spritte Valdemar. Hvad er der, Sissel? Det er bare fordi, min telefon ligger... Altså, jeg kan ikke løfte den. Nej, hvorfor kan du mon ikke det? Enten er den blevet meget tung, eller er den ligesom blevet limet fast. Jeg havde faktisk håbet, at du ville tage telefonen, før den limede sig fast til bordet. Altså, den blev limet sig fast til dit ansigt. Eller Tigre Gnetsik havde. Jamen, nej, det ved jeg ikke. Nå, men det kan fjernes med Sprit Valdemar. Fjern dig, Rundal. Put noget ved Sprit Valdemar på. Så kan du lige dupe telefonen af bordet. Det er ikke noget som helst problem. Hvis du har nogle similisten, så tag dig noget i Sprit Valdemar og fylde op i en vaskebalje og put din similisten dernede, så vil det være forsvundet i løbet af 2 sekunder. Mm. Skal jeg sætte nyhederne på? Meget gerne. Og nu, live fra Radio 4. Naturligvis, det gør jeg da. Lad os lige tage nogle nyheder, så taler vi om det. Skal jeg bare sætte den på? Ja, du sætter den bare på, Sissel. Okay. Vil du sige klar, parat, skab? Nej. Okay. Breaking news og den korte radioavis. Her er Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm med sidste nyt. Jussi får et vildt 2018, tvunget til at ændre konceptet for ny krimi. Jussi har været helt vildt uheldig, for han er blevet tvunget til at ændre meget i sin nye bog. Men selvom man næsten kun kan tænke, fandens også, så bare roligt, for Jussi er i gang. Ja, nu er jeg endelig i gang med Q8, siger Jussi Aller Olsen til BT og taler om sin nye bog og ikke en ny Audi eller en ny tankstation. Jussi kalder bare bogen for Q8, for selvom man troede, at bogen skulle hedde 5432, så kom det lidt for tæt på en amerikansk forfatters nye bog, forklarer Jussi og slår fast, at det altså ikke er, fordi han har fundet, han ikke har
fundet på noget endnu. Min score hed 5-4-3-2, men så fandt jeg ud af, at Paul Auster havde kaldt sin nye bog for 4-3-2-1, og det går ikke. Så det betyder, at jeg skulle finde på en ny, siger Jussi Adler Olsen til BT og tilføjer til den korte radioavis, at en hund også kom til at spise titlen på hans nye bog, og så tabte han den også ned i en rist. Jussi er også blevet nødt til at lave en del om i sin nye bog, fordi noget i virkeligheden er kommet for til at tangere for meget, og det Jussi selv havde fundet på. Hvis der sker noget i verden, som tangerer det, jeg skriver om, så er der altså ikke kun et lille område, der skal ændres. Så er det hele strukturen, siger Jussi til BET, hvorefter han slår fast over for den korte radioavis, at det i hvert fald ikke er, fordi plottet i hans nye bog foregik under vandet i en hjembygget ubåd og skulle have heddet Aflilling Q, ubådsudåden. Det er et palindrom, siger Jussi, der ikke ved, hvad et palindrom er til den korte radioavis, før samtalen slutter med et kærligt hej med dig. Jussi har tjent 1.000 milliarder kroner på sin bøger. Familiefar tager billede i mystisk hus. Nu forfærdes internettet over, hvad der var på det mystiske billede. Da den 36-årige familiefar Luke Jackson en nat hører en mystisk lyd fra gangen, bevæger han sig ud på gangen og tager et billede i mørket med sin mobiltelefon, fordi han ikke har kunne finde lyskontakten i sit eget hus. Men da det kort efter, ser billedet, stivner han simpelthen, fordi billedet ifølge dagens.dk tydeligvis er en ældre dames spøgelse. Jeg kan simpelthen ikke forklare det, jeg er vildt forbløffet. Det er næsten for godt til at være sandt, siger han ifølge dagens.dk til Mirror. Og sammenligner det at have et godt, så godt billede af et spøgelse med at have et billede af Loch Ness-uhyret. Det er næsten så meget et billede af Loch Ness-uhyret i sin fulde størrelse. Det er et billede af et spøgelse, du aldrig forventede at få, fortæller Luke Jackson til Mirror. For han til den korte radioavis forklarer, at han ikke forventede at få et billede af et spøgelse, fordi spøgelser modsat Loch Ness-uhyret ikke eksisterer. I dagene efter opdagelsen troede Luke Jackson, at der var noget galt med hans telefon. Men det er der ifølge Dagens.dk, altså... den er altså ifølge Dagens.dk god nok. Det er et genfærd, der hjemsøger Luke Jacksons hus. Det var den korte radioavis med Kirsten Birke Sjøtskrets også. Hvad er det for noget, Sissel? Det var Lassis. Hvad siger du? Lassis? Du skal ikke lave drillenisseleg i mine nyheder. Det var jo aldeles ikke en breaking news-nyhed. Det er sådan en breaking kultur-news. Nej. Det er da ret sjovt, fordi så har Ole Steffensen lagt op til noget andet, og sådan noget. Gud, for det er en dårlig nissestreg. Det er så dårlig en nissestreg. Det er under alt kritik, at man begynder at tage gas på nyhederne, Sissel. Vi har en kontakt med lytteren herinde, om at vi kun går i breaking, når der er breaking. Og det er jo ærligt talt ikke breaking news, at Jussi Adler Olsen skal ændre titlen på sin nye bog, vel? Nej. Der er jo intet raffineret over det, Sissel. Tak skal du have, Christoffer. Intet raffineret. Jeg skulle lige til at sige det. Du har bare trykket på en eller anden knap. Jeg skulle lige til at sige det. Du har jo bare trykket på en eller anden knap, end den knap, du skulle trykke på. Skulle det være sofistikeret nissedrilleri? Ja, fordi så blev du sådan lidt forvirret. Det tænker jeg var sjovt. Det er overhovedet ikke sjovt, Sissel. Hvad er det næste, du fortæller mig? Det også var dig, der slog et æg ud over Søren Huggers frugtallerken. Mm. Nej! Så ødelagde hele Søren Huggers fredag. Søren Hugger har, du gjort? Har glædeligt og helt ærligt frabedt sig at være del af nisselejen. Så går... Ja, åbenbart. Det vidste jeg så ikke var Sissel. Søren Hugger har en frugtallerken stående på sit bord. Må der er en bære og en banan på. Og så går Sissel ind og slår et æg, åbenbart. Eller det sidst ind og slår et æg ud over det. Og Søren Hugger blev så vred, han blev nødt til at gå hjem. Ja, selvfølgelig, det er jo ikke sjovt. Æv! Altså, når man laver en julenisseleg, så bliver man nødt til at være raffineret. Så skal det være raffineret små drillerier. Er det forstået? Det jo... Jeg kunne for eksempel tage hjem til dig, og inden du vågner op sidste morgen, så er hele håret fyldt af gammel køllers. Altså, det havde jo været morsomt, ikke? Det havde været raffineret. Men det der sidste... Fordi jeg hvad? Du skal overhovedet ikke begynde at motivanalysere mig. Du skal bare tage imod mine drillerier. Og det der, Sissel, det er under alt kritik. Hvad tror du ikke? Lytterne tænker. Det er jo folk som dig, Sissel, der gør, at der er rigtig mange arbejdspladser, som ikke vil have nisseleje. Ja, tag nu bare det. Når Anders Krabb Johansen, der har ødelagt Børsen de sidste 7 år, nu er blevet vores nye chef. Hvis han hører om det æg, hvad tror du så ikke, der kommer til at ske, ja. Sissel? Mm. Så bliver det farlig fredag her også. Hvad er det?
Ej, farlig fredag, Sissel. Det er Anders Krabb Johansens ledelsesstruktur inde på Børsen, der har gjort, at de ikke har afstået noget de sidste 7 år. Fordi hver fredag bliver alle skrivebordene ryddet. Alle papirerne, de har siddet og arbejdet på, bliver smidt ud, hvis det ikke er dokumenteret. Og man må ikke have sin egen ringtone, Sissel. Så får vi en kultur herinde, hvor man ikke må have sin egen ringtone som over på Børsen. Der må man ikke have specificerede ringtoner, fordi det forstyrrer i storrumskontoret. Det siger Anders Krabb Johansen selv. Og nu kommer han herind og hører, at du har ødelagt Søren Huggers dag. Med et æg. Kæft, hvor er det svin, Sissel. Det er så svin. Hvad fanden kan få dig til? Og ved du hvad, du arbejder ikke engang herinde længere. Og så alligevel, så kommer du herind og tror, du har en eller anden immunitet, hvor man bare kan tillade sig hvad som helst i nissedrillerlejen. Kæft, hvor er det jo et patetisk at møde på arbejde, når man er blevet fyret. Ja, også det. Jeg vil bare gerne være med. Jamen, Sissel, så skulle du have lade være med at sige op. For det var jo det, du gjorde, ikke? Du sagde jo op, ikke? Nej, jeg blev fyret. Du sagde, at jeg ikke kunne fyre dig, fordi du sagde op. Så hvilken en er det, søsterlystig? Det gør jeg først, efter du havde fyret mig. Så du er blevet fyret først, og så siger du op. Det kan man ikke, Sissel. Sådan fungerer det ikke. Nej, fordi så er man bare blevet fyret, vel? Nej, fordi du siger, at jeg kan ikke fyre dig, fordi du siger op. Men det er overhovedet ikke det, der er humlen i hele den her sag. Humlen i den her sag, at nu kommer Anders Krabb Johansen herind og kører også helt i seng, og hvad bliver det næste? Så kommer Bjarne Grøderen og bliver chef. Du kan godt selv se, hvordan det er, Sissel. Jeg tror altså bare, I er misundelig, fordi jeg er en god nisse. Sissel, bare fordi man ligner en julemand året rundt, så bliver man ikke nødvendigvis en god nisse i december. Selvom jeg synes, den var tangerende for grov, så synes jeg stadig, at det er sandt. Det er der stor sandhed i, Sissel. Man skal tænke sig om. Bruge de små grå, mind you. Kæft, hvor er jeg glad for, at du ikke er min nisse, Sissel. Jeg vil hellere se mine forældre bolle, end jeg vil se på dine nissestreger. Ja. For satan, hvor er det klamt. Hørt, jeg vil også hellere se Christoffers forældrebolle, end at se på dine nissestreger. Det er simpelthen så ækel, Sissel, under al kritik. Og jeg vil råde dig til, at hvis du skal træde ind i den her nisse-lejs-manege en gang til, så gør du det med ordentlig forberedelse. Og sørg for, at dine nissestreger har et raffinement, der hører sig... så sur nu. Jamen, så gå din vej. Smækker med døren igen. Ja, smæk med alt, hvad du kan, Christoffer. Smæk med døren. Alt, hvad du kan. Se, nu fik du Christoffer til at smække med døren. Ja, undskyld. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Kirsten, kan du se, hvad der er? Der er lige bag dig derovre. Prøv at vente om. Hop, hvad? Hvad var det, der lige landede på dit bord? Det ved jeg ikke. Det var en chokolade. Nå. Hvordan skal det forstås? Tror du, det var et stykke chokolade? Jo. Jamen, det er jo et bolsje. Nå. Det er drillenissen, der lige har afleveret et lille bolsje. Lille julebolsje. Åh, Gud. Er det som så stor genialitet at forklæde et bolsje i chokoladeemballage? Ja, men altså, det skal jo ikke kun være drilleri i det hele, og der skal også være plads til lidt en lille venskabelig julegestus. Nå. Ja. Så, Jeg troede, Det var næsten Sumsar, der havde sat projektører op i loftet herinde. Det er jo som at sidde i terrarie, det her. Ja, jeg ved ikke lige... Altså, jeg er ærligt talt, det er ikke nogen skækker gennem. Nej, men jeg tror... Jeg er i stand til at holde min kropstemperatur op, selv og på trods af, jeg ikke ligger på en varm sten. Jeg tror, det er noget at gøre med, at der jo er webkameraer, så man kan følge med derude. Det har du vi sagt. Vi sender jo ikke engang endnu. Nej. Jeg ved godt, og du har sagt, at du ikke vil... Jo. Jamen altså, det kan vi godt finde ud af. Nå, men så gerne. Er der noget, der hedder et skærmtillæg. Et skærmtillæg? Det tror jeg ikke, der er noget, der hedder. Altså, det er nej, jo også... det er der nemlig ikke noget, der hedder. Og derfor har jeg også frabedt mig, hvis man vil bruge mit og min lignelse til at skabe... Hvad hedder det? Hype? Er det hedder? Ja. Opmærksomhed? Ja, det er vel også din interesse. Hvorfor det? Hvorfor det er min interesse? Jeg vil du ikke gerne ud til så mange som muligt? Nej. Altså, folk hvorfor på Facebook? Hvorfor folk som de fleste er komplet idioter. Jeg vil da ud til dem, der forstår, hvad jeg siger. Jo, men det kan jo være, at du kunne komme ud til nogen, til som hvem? Ikke... Til nogen, der ikke vidste, folk, du eksisterer. Folk, der ved og det har begrebsapparat altså ikke... om den slags, de ved i forvejen, hvem jeg er, og de lytter til mig hver men dag. Men Kirsten, der sidder nogen i Jylland, som ikke aner, hvad Radio 24 er. Ved du hvad? Og det er stadig... med dem.
De ved, hvem jeg er, og de ved, hvor jeg kan finde dem. Og det er dig, der beskylder mig for at være københavnersnobbet. Jamen, jeg er skam ikke og jyde og fornægter. Jeg er jyderne af jordens salt. Men de af dem, som er begrebsapparat nok, præcis som på Sjælland og på Fyn, til at stille deres FM-bånd ind på det rigtige tidspunkt, ja, de ved det i forvejen. Ja, ja, men hvis de ikke ved, at de skal stille ind på det rigtige... Jamen, så er de jo ikke begavet nok. Ah, det har jo ikke noget med det at gøre. Det er jo, ja, det har det måske også, men altså... Vi har også... Hvad med dig? Hvordan har du haft det? Hvordan var forløb din dag i går? Jamen, den forløb rigtig, rigtig dårligt, vil jeg sige. Ja. Hvorfor dog? Jamen, fordi jeg har haft syge børn. De har simpelthen, for at sige det rent ud, skidt og skidt og skidt og skidt. Og Iben har jo lige smidt blæen jo. Mm. Så det har været... Sikke et jamen, tidspunkt, det ligner. Nej, ved du, hvad der sker? Ved du, hvad der sker? Hva? Og det er også noget... Altså, jeg bilder folk sig ind, har jeg lyst til at spørge om, ikke? Fordi jeg er... At det er en lang historie, men... Jeg går i gang med at træne til... Fortæl endelig, jeg interesserer mig for den historie. Nå, jamen tak. Jeg går i gang med at træne til et maraton. Åh, Gud. Og, altså, nej, ikke den del af historien. Kom nu videre. Det er en lang historie, men jeg har besluttet mig for, at jeg skal nå at løbe et maraton inden vores... Ja, nu siger jeg det. Ja, det er jo det, der er formålet med det, ikke? Nu siger du det. Hvad? Ja, det er jo det, der er formålet med det. Nu siger du det. Ja, ja. Ja. Hør, inden vores tredje barn kommer til... Ja. April... Så det har du altså 3-4 måneder til? Ja, det er måske lige stramt nok, men altså, jeg tænker, hvis jeg virkelig træner op... Men hvad skete der i går? Jamen, det er jo det, jeg vil forklare. Ja. Så jeg træner op til det her, Martin, og tager ud for at løbe. Altså, det var søndags, ikke? Det var ikke i går. Men så passer Bodil så pigerne og tager på legeplads med dem. Og så sker der det, hun har taget weekendavis med, sidder og læser nede på legepladsen der, og holder ikke sådan 100% øje med pigerne. Men så er der åbenbart en eller anden... Altså, en gammel dame, som tager sig den frihed og serverer slik for vores piger. Nej. Selvom de, altså, de tåler jo ikke sukker. De er ikke vant til sukker. Nej. De må jo slet ikke få slik. Nej. Altså, sund slik selvfølgelig, men altså, vi giver dem jo ikke... Altså, det er jo ikke noget, en del af vores opdragelse, at de skal belønnes med slik og sådan. Men så har der været en eller anden dame over, og serverer alt muligt. Altså, det klammeste vingummi og... Jeg så godt, at dine fingre er på vej hen for at trykke på den knap der, og det er for fanden har jeg ikke set. Okay. Men altså, tænk engang. Så har de grebet Netrik klædt sig ud som en ældre dame. Ja, det har du så ikke behøvet, den del, vel? Hvad skal det betyde? Ja, du ikke behøver at klæde ud som en gammel dame. Jeg er... Hvad i... En... Alabartal, er du klar over det? Alabartal! Ja, det er så et tal, der også giver rynket hud. Ikke i mit tilfælde, nej, for jeg bliver federe og federe for hver dag, der går. Ja. Og tak for chokoladen i øvrigt, som gjorde det lidt nemmere i dag at opnå det ønskede kalorieindtag. Hej så. Og hej Sissel. Hej. Der er meget varmt, hva'? Nu kan jeg godt sige dig en ting. Hvis det er det sidste, der har været i gang med at gøre os alle sammen til rosiner herinde, som en eller anden tørret frugt, sidde under de her varme lamper, så er du igen gået langt lamper, over stregen. Er de der lamper dit værk? Nej. Nå, okay. Det er gået fra det zoomier. Fint nok, okay. Skal jeg slukke for dem? Tilbage til det, det handler om. So prøv at høre. Skal jeg slukke for dem? So me, ja, so sluk you. For dem, hvis du kan. Tilbage til det, det handler om. Drillenisselejen, den må altså aldrig tage overhånd på den måde der. Altså, nu var jeg nødt til at blive hjemme i går. Altså, bare hør her. Jeg kan sagtens tåle, at der lige er et bolsje i stedet for et stykke chokolade. Det er ikke nær det. Nej, men nu var jeg hjemme i går med syge børn. Jamen, bare roligt, Christoffer var. Det var så hyggeligt. Jamen, det er jo ikke det, det handler om, Kirsten. Hvad så? Ja. Kan du prøve at se det lidt fra min side? Jeg synes ikke, det er skide fedt at løbe rundt med og skifte... Nå, det er godt. Nu bliver det slukket. Med syge børn, hvor det står ude i begge ender, fordi du har været nede og givet dem slik, vel? Altså, nu kan jeg jo ikke regne ud, at dine børn som sådan får eksplosiv diarré. Nej, hvorfor er det så, du giver dem slik? Fordi jeg regner med, at de har fået et nogenlunde normalt kost i løbet af deres endnu korte liv. Jeg Hvad er det egentlig, du giver dine egne børn? Okay, så muligheden for at skide sig selv halvt ihjel, hvis så? De får en opbakke sovs. Hvis det ikke var formålet med drillenisselejen, hvor var du så nede og servere slik for dem? Det var da min måde at være venlig på.
Så det var den søde drillenisse. Nej, vel? Jo. Jo, det var. Hold da. Og der var ikke noget inde i de slikkepinde. Altså, de slikkepinde var der ikke noget inde i. Noget inde i? Ja, der var der ikke noget inde altså, sukker, i. Det er ganske i almindelig lakridspulver, der var derinde. Ja, det var det så ikke, kan jeg høre. Undskyld, har du proppet et eller andet? Det er simpelthen for lavt. Prøv at høre, ja, det er jo en myte, man får diarré af at spise sukker. Man får diarré af at spise afføringsmiddel eller bakterier. Har du givet mine børn afføringsmiddel? Ja. Okay, nu har jeg, altså, det er så langt over min grænse, som jeg kan komme. Nå, okay. Jamen altså, så lad os da tage nogle nyheder. Jamen, altså, skal jeg finde mig i det, synes du? Nej, men så må Sumsa jo lige til at skrue lidt op for generatoren, i stedet for at finde på sådan noget halvhjertet idiotisk drilleri. Kom nu ind okay. I kampen! Er det, fordi jeg ikke driller nok lige pludselig? Ja, eller Sumsa? Sumsa driller idiotisk dårligt. Altså, Sumsa driller som en drillenisse skal drille. Hvis du vil have, at jeg skruer op for drillerien, hvis det er derfor, at du går så langt over min grænse for at få mig til det, jamen, så kan jeg godt sige dig, så skal du altså gøre dig klar på at blive rigtig godt og gammeldags drillet, det kan jeg godt sige dig. Jamen, altså, jeg glæder mig. Kom an! Jamen, ja. Nå, var det det? Jamen, jeg vil da ikke stå og afslutte. Jeg står bare og tænker på, hvad fanden skal jeg sige til Bodil? Jeg vil nok lade være med at sige noget om dig. Jeg vil ikke sige, at jeg har en kollega, der går og giver vores børn afføringsmiddel. Jamen, jeg håber, du er stolt af dig selv. Det er jeg faktisk. Ja, det kan jeg se. Nå, ja. Sissel, nu når du alligevel er, jeg ved ikke hvorfor, men altså, så tag dig lige og tryk på knappen. Ja, altså, udsendelse. Ja, altså, hvis jeg bare... Næste bliver det, du har et andet mod Gita Nørby også, ikke? Du behøver slet ikke at nævne Gita en stor fed sum. Nå, men du altså... er simpelthen i rigtig ja. Julehumør, hva'? Og hvis du skal skrive sideantal på din, på din papir, så har jeg lige en kuglepen der lagt foran dig. Åh, nej! Hvad er det her for noget? Det er et blæk. Det sprøjter ud af kuglepinden. Ja, og tak, så er min Maymeko-kjole fuldstændig smadret. Nej, det er den da ikke. Det kan da ikke komme af. Sissel, hen noget rødvin og noget kartoffelmel. Ja. Ikke? Men altså... du må ikke... Det er altså... Jamen, så hen noget rødvin og noget kartoffelmel. Ja. Så er det heller ikke værre. Det er en drillenisse-leg, ikke? Mm. Altså, du har givet mine børn afføringsmiddel. Skal du have en til Cosmopolitan? Jeg tager en bøffelgræs, vodka i dagens anledning. Vi kører. Der er så tirsdag, du spiller... Nå ja, det var... Ja, det du spiller så, Tine det også, Smedegaard. Tine... Nå, okay, ja. P2 har jo også lige slettet deres julekalender. Hva? Nå. Lige et øjeblik. Har du set, hvor meget Thomas Warberg har tabt sig? Ja. Det er Kirsten. Det er Allan. Goddag, Allan. Mhm. Ja. Jeg vil bare sige, I behøver ikke være urolige længere. Nej, det er da godt at høre, Allan. Hvorfor hvad, ikke? Hvad tænker du? Jeg blev fundet i går. Jeg har været væk siden mandag. Hvor blev du fundet? Hvad? Hvad for noget? Du har været væk siden... Hvad? Har du været væk? Ja, så I kunne godt... Den helikopter, der var ude at flyve og sådan noget, kunne I godt aflyse. Det var sådan set bare det, jeg ville sige. Vi har da ikke nogen helikopter ude at flyve. Allan, vi har jo ikke helikopter. Det er TV2 News, du tænker på. Nej, jeg tænkte faktisk på, at I måske havde. Det har I så ikke. I er ikke sat. Altså, Allan, du ringer for at sige, at nu kan vi godt berolige os selv, fordi du er fundet. Hvad skal det betyde? Hvor blev du fundet henne? Altså, lad os lige tage det fra toppen. Hvor blev du fundet henne? Altså, jeg gik jo en tur, og så gemte jeg mig ned i sådan en krat. Du blev fundet i krat? Ja.
Har du gemt dig et krat, Allan, siden mandag? Mm. Det kan man da fint. Men er du mad, eller hvad? Hvorfor, Allan? Hvorfor? Nå ja, hvorfor? Det skal vi da spørge ham. Hvorfor, Allan? Det er nisselejen. Drille? For drille hvem, Allan? Søværnets operativ kommando? Nej, altså... Ja. Hvis jeg tænker, så ville I jo tage ud og lede efter mig, hvis jeg var væk. Vi har ikke hørt, at du har været... Altså, det er ikke for... Altså, ja, men ikke for noget, men altså, vi er jo ikke som sådan. Vi har ikke haft en møde med dig, Allan, som er blevet aflyst på grund af dit manglende tilstedeværelse. Ej, heller... Men vi kunne da have ringet. Vi kunne da have ringet til mig, ikke to. Jo, men hvad... Jo, men Allan, det kan du gøre, selvom du ikke er forsvundet alligevel. Kan du bare lade være med at tage telefonen? Mm. Kan du se det? Men har du så meldt dig selv savnet, eller hvad? Hvordan kom det der helikopter ud og lede efter dig, hvis der var... Det var jeg, troede da, I havde sendt den. Nej, det er ikke os, der har sendt en helikopter. Så lå jeg der. Helt, jeg havde så... Ja, det var også det, jeg havde også taget sådan noget... Har I set den film, der hedder... Predator? Pepper. Predator. Predator. Ja, den har jeg set. Ja. Arnold Schwarzenegger, han på et tidspunkt står han op og sådan en... jeg har lyst til at sige sådan en eller anden form for skrant. Og så læner han sig ind mod det, og så er han helt dækket ind i mudder, for at den her professor ikke... Fordi han kan ikke se. Han kan ikke se gennem mudder, nej, ja. Kun de der hvide øjne, der stikker ud. Ja, det er jo Arnold Schwarzeneggers øjne. Jamen, den kan ikke se øjnene. Nej, fordi de er lukket jo. Men det er jo fordi, den ser jo infrarød og bølger og varmebølger, så at sige. Jeg tror da, han har åbne øjne. Nej, det har han jo først der, hvor kameraet er inde på ham, og pludselig åbner han øjnene. Jamen ser Predatoren? Nej, Predatoren ser det ikke. Predatoren ser jeg jo ikke ham. Nej, den tager ham jo op på et tidspunkt og kigger på hans kranie, ikke? Og ser ham... Men så beslutter sig for, at den vil ikke have ham, fordi der er noget galt med hans kranie eller et eller andet, ikke? Altså spørgsmålet er, om man har en svulst. Det får man aldrig svar på. Det tvivler jeg på, teamet. Men jeg tror, fordi det er også kranierne samler på. Det kan jo også være ligegyldigt i forhold til svulsten, om man har en svulst, ikke? Men det er jo enten det mudder der, eller body paint. Og jeg tænkte, body paint, det bliver lidt for koldt. I forhold til at male sig som et krat, Allan? Ja, for der har I set nogle af de der body painter, de kan jo eddermame. De kan lave fuldstændig, så man falder ind i et landskab. Ja. Og det havde jeg tænkt på, for ligesom at blive væk. Men så tænker jeg, det var bare bedre, at du med. Men altså, Allan, det kan hjemmeværnet jo også. Mm. Ikke? Skal du tænke på? Du skal ikke gå ud og lægge dig i krat, Allan, i den her drillenæslej. Det kan være farligt. Og så bliver også fundet, jo. I den kulde. Jeg skriver det ned her i hjemmeværnet. Hvorfor skriver du det ned? De siger, de har maling. Kamuflagemaling, Allan. Kamuflagetøj. Allan, du er med på, at det sløring. Er... Sløring. Kamuflagetøj. Du skal bede om sløring. Jeg tror, det skal du ikke sige til ham. Sløring. Allan, du er med på, at det er os, du skal drille, ikke? Så går man ind. Det er militærjargon for kamuflage, Allan. Sløring. Har dit kontor hjemmeværnet? Allan, det må du selv ligge og rode med. Jeg synes ikke, du skal prøve det en gang til, Allan. Søren Espersen, det er ham, der... Der har den nu. Det er hans ben. Ben? Nej, det kan jeg ikke forklare dig, Allan. Det er... Ben? Jamen, det er jo ham, der... han er ligesom spindoktor for hjemmeværnet, kan man sige. Han er presse... Han er sådan ansigtet udadtil. Han er... Det er ham, der... Folketingets mand i hjemmeværnet, kan man sige. Han får kun 37.000 kroner for om måneden, Allan. Okay, så det er ham, jeg skal snakke med. Nej, du skal overhovedet ikke ringe mig. Det er bare, jeg siger, det hedder sløring. Sløring. S-L-Ø-R-I-N-G. Men det er lige meget. Jeg kender ikke den by. Er det der, kontoret er? Nej, det hedder det. Det er ligesom gøring, men med S-L. S-L. Sløring, ja. Det må jeg slå op i dig. Men Allan, det er godt at høre, at du er blevet fundet i god behold, ikke? Kan du nu have det rigtig godt, Allan? Ja. Ikke? Lad nu være med at... Altså, men jeg vil godt lige sige, altså, imens jeg har været væk, så er der sådan nogen, og det tænker jeg måske er nogle drillenæsser, jeg kender, eller noget, som har sat, og det er det, der er lidt irriterende, sådan en gammel affaldspose ude for bagtrappen. Og den finder jeg så, da jeg kommer hjem.
Ja. Og der var løbet ud med alt muligt. Tomatsuppe og alt muligt. Oh. Ja, ja, man skal direkte ned med den, ellers så altså løber altid ud, ja. Så det synes jeg måske lige, vi kan fortælle drillenisserne, at det skal de ikke gøre en anden gang. Det skal vi se videre til drillenisserne, Allan. Det ser vi lige videre til drillenisserne. Ja, det gør vi. Godt, Allan. Hej, hej, hej. Det er godt, Allan, ikke? Det er godt. Er det godt, Allan? Vel. Jeg er ikke sikker på, at vi skulle have inviteret ham med i drillenisserne. Ja, jeg er bange for, at han kommer til at gøre skade på sig selv på et eller andet tidspunkt. Det er jeg også alvorligt bange for. Tænk, hvis han beslutter sig for at lave en eller anden med at springe ud fra en bro, eller en eller anden bunk. Han kunne finde på noget med noget bungee jump. Han kunne godt finde på noget. Nå, ja. Hvad er nu sidder vi? Goddag. Ja, goddag. Ja, goddag, herr betjent. Er det her Kirsten Birgit Schøtzgrads? Ja, det er det. Det er det bestemt, herr Samuelsen. Undskyld, betjent Samuelsen. Undskyld mig. Og hvad kan vi så gøre for dig? Ja, jeg vil oplyse jer om. Jeg går ud fra, at Rasmus Roen er i samme selskab. Ja, det er godt gættet. Jeg har ikke modtaget noget rykkergebyr. Nej. Du har ikke fået de 20.000. Det skal vi beklage mange gange, herr betjent. Så må vi håbe, at lovens lange arm ikke kommer efter os. Det er da besynderligt, at I ikke forstår, hvad jeg siger. Jeg vil have disse beløb betalt. Ja. Det, vi skal få kigget på... Man kan ikke lave sjov med ordensmagten. Nej, vi skal få kigget på det her, Samuelsen. Det er meget formelt, det betjent Samuelsen siger. Meget formelt sprog. Jeg synes, vi skal lige høre efter, hvad han siger. Så nu tager vi altså... Nu går vi næste skridt. Det er at køre det ind over skattebilletten. Okay. Vi kører det ind over skattebilletten. Ja. Det. Nej, det er sødt. Hvor skal vi... Hvis jeg lige må få lov til Hvor skal vi aflevere den billet henne, herr Samuelsen? Den kan I sende hen til politistationen. Okay. Så gør der vi det... Der bliver pusset næse. Ja, der bliver pusset næse herinde. Det er mig. Så det gør vi bare ved at sende vores skattebillet hen til politistationen. Ja, tak. Og det er betjent Samuelsen, der skal have den. Okay, det er godt, du. Men. Nå, der er et men. Fordi I også har undladt at betale denne først bøde og så rykker, så skal I simpelthen have fodlænker på. Nå, ej, det er... Jeg kommer hjem til jer. Nå, du kommer hjem til os. 14.30 i dag. Har du vores adresser her, Samuelsen? Det var det næste spørgsmål. Du har ikke vores adresser i hvert fald. Er det, eller hvad? Vi bor ikke sammen. Nej, det gør vi ikke. Men altså, du kan jo finde os på i folkeregisteret ellers. Det har du vel adgang til. Nogle særlige databaser. Mm. Altså, som minimum de gule sider. Ja. Kan jeg få jeres personnummer engang? Ej, det kan du vel slå op. Nu er der sikkert rigtig mange Kirsten Birgitter. Nej. Schøtzgrads Hørsholm. I Danmark? Nej, det tror jeg ikke, der er, Samuelsen. Rasmus Bruun er et meget kendt navn. Ja. Men, og hvad så? Ja, altså, skal jeg bare... Jeg tager hjem til Kirsten. Ja, det er en god idé. Tag med mig hjem. Så skal du ikke køre så sådan rundt. Så får vi fodlænkerne på. Ja, så skal du ikke køre sammen, sådan rundt i byen. Vel? Så bare tag hjem til... du bor på Dalgas Boulevard. Nu vil jeg sige noget. Ej, lad nu være glad. Nej, det kan du søge i databasen derinde. Jeg kan du gøre for adressen nu. Jeg bor på Fantasi Allé 23.000. Nej. Fantasi. Det er på Dalgas Boulevard, her betjent. Ja, ved du hvad, jeg har noget varmt... Nej, nu må I beslutte jer. Jeg har noget varmt kaffe parat, når du kommer, ikke? Så får du lige en romkugle og en havregrynskugle. Ja.
Det er godt, du, ikke? Hej, ja. Hej. Okay. Hej, ja, du har det godt, hej. Jeg kan faktisk godt lide ham sådan der. Jeg synes, han er sød. Ja. Den joke, den vokser virkelig på mig. Ja, men den kan efterhånden noget, vil jeg sige. Den er blevet... Det er fordi, han vil ikke give op. Det er blevet en farser. Ja, jeg synes, han er sød. Også når han ikke ved, hvad en skattebillet er. Ja, men altså... Hvad sagde han? Send ind til politistationen? Skal sende vores skattebillet ind til politistationen. Ja. Men altså, hvad skal vi så gøre med vores badebillet? Ej, det skulle jeg spørge om. Ah, ja. Det spørger vi om næste gang. Ja. Nå, vi tager nogle nyheder. Ja. Klar, parat, skarp. Og nu, live. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Prøv at se her. Du drikker? Hvad er det, jeg skal se? Det er da længe siden, jeg har fået en iskold bajer. Nej. Det fik du da i går til frokost. Nå, jo, men altså, før frokost. Nå, ja. Ja, det er måske rigtigt. Men jeg vil faktisk... prøv at se, hvad jeg har med. Det er en cold porter. Nå. Nej. Nej, det er den god. Jeg har altså taget lidt med til os her. En lille romtoddy body. Nå, gud! Ja. Ej, hvor dejligt. Ja, værsgo. Ja. Hvad nu? Er det drillende serier? Er der slet ikke noget romtoddy body i? Nej, jamen, der er romtoddy body i. Nå. Men der er ikke noget chili i, eller sådan noget. Det eksploderer den, hvis jeg drikker den. Overhovedet ikke. Ved du hvad, jeg var måske lidt over stregen i går, men jeg synes, det blik der kom ud af kuglepinden. Meget. Ja, så... Meget det... også, men du behøver ikke at bekymre dig. Nej, men jeg gik direkte hjem og hældte rødvin på og kartoffelmel bagefter, og vips, vups, vaps, så var den væk. Så gik det væk, simpelthen? Ja. Det var da utroligt. Jeg har aldrig hørt om det. Det kan fjerne selv de værste og mest genstridige pletter. Okay, nej, jeg har simpelthen givet mig selv en dags karantæne for drillenisserier, der kommer ikke noget herfra. Så tager jeg gerne en romtøjt i body, hvad skal man sige, skiftende temperaturer i de alkoholiske drikke, det giver en helt fantastisk fornemmelse i mundhulen. Ja, ja, det gør det da. Men det var mere for, at vi lige kunne fejre, at der ikke var en krænkelseskultur i Alternativet. Det synes jeg var en dejlig nyhed. Nu er der blevet en intern undersøgelse, og der er simpelthen ikke noget at komme efter. Der har været en festkultur, ja, men... Hej, Rasmus. Har du set Kirstens taske? Ja, den står på gulvet. Jo. Kom nu. Skal den ned? Stol. Så. Du har ikke set det her? Nej. Det er drillenissen Sumsar, der er i gang her. Det er ikke mig. Prøv at se. Vil jeg overhovedet vide, hvad det er, du laver, Rasmus? Det er kløpulver. Putte ned i hendes taske, så på et eller andet tidspunkt, hun tager sin hårbørste op og friserer sig. Nå, så tror hun, har fået lus. Ja, det har slet ikke tænkt over. Men ja, jeg vil så begynde, at det var klø, så kan det godt være, hun tror, at hun har fået lus. Nå, jeg står her. Okay. vi skal lige snakke om et eller andet helt almindeligt. Hvad skal du i weekenden? Jamen, jeg skal ud på Naturhistorisk Museum. Okay, nå, fedt. Ja, det er super fedt. Hvor der er sådan en dissektion, tror jeg. Nå, et dyr, simpelthen. Ja, ja, ja. Hvad er det for et dyr? Og det ved jeg ikke. Hej, du skal altså lige høre det her. Vi har stået og snakket her et stykke tid nu, Kirsten. Vi står lige og snakker om, at Sissel skal ud og se et dyr. Hvad var det for et dyr? Jamen, det ved jeg ikke. Det ved man først, når man er der. Det skal hvad for noget? Man ved først, hvilket dyr det er. Ababa. De skal dissekere på Naturhistorisk om søndag. Ja, det er den stakkels bjørn. Bamsen fra Aalborg. Jamen, har I slet ikke hørt det? Nej, hvad? Nej, hvad? Jamen, bjørneburet er blevet for småt i Aalborg Zoo, så nu slår de en stakkels bamsebjørn ihjel. Ej, det håber jeg, det er. Nå. Hvad håber du, det er? Hvad? Men du, Sissel, du skal ikke blive overrasket over, hvor lille bjørnen er. Nå? Uden bals.
Det vil man altså lægge meget mærke til. Jamen, den skinner jo. De skinner den jo. Før den skal dissekeres. Ja, ja, så kan man bruge pelsen til alt muligt andet. Du kan bruge den som tæppe eller en pels. Gud, hvor har du røde øjne? Har du... du tog ikke videre i går? Nej. Overhovedet ikke. Jeg gik lige direkte hjem. Nå, men du ligner bare en, der har været på voldsom druk, faktisk. Altså, hvad behar? Skulle jeg have været ude på voldsom druk på Bobby Bar og på Ballet Bar? Det ved jeg ikke, hvor man ikke engang må ryge? Nej, det jeg aner ikke, hvor du nej, har været. Nej, det, det er bare meget afslørende, at du er helt... Jeg har været i svømmehallen. Du har været i svømmehallen? Jeg har været i svømmehallen her til morgen. Frederiksberg svømmehal. Okay, nå. Og det er så... Derfor, jeg tager altid to baner. Det er vel nærmere 10 baner hver morgen, for at komme i form og for at opbygge. Det træner hele kroppen. Ja, ja. Det tjener, det træner alle muskler. Det er det, der er ved svømning. Det er derfor, så mange kvinder, der svømmer, har så brede skuldre. Ja, det er bare sjovt. Du finder ikke ind på det danske svømmelandshold, der har problemer med at holde en rygsæk op, og det gør du ikke. Nej. Ja, det er bare sjovt, at du ikke har røde øjne hver dag, så. Det er fordi, at jeg har nogle øjendråber til Kirsten. Der fra Amerika, som tager det røde ud af øjnene. Nå, okay. Nå. Men dem er jeg løbet tør for. Det er da sådan, okay. Det hænger sammen. Det er da sådan, det er præcis sådan, det hænger sammen. Du er sikker på, at det ikke er Dr. Nielsen, der har kigget på dine øjne og... Nå, nej, altså, jeg har Dr. Manneke, så jeg aner ikke, hvad du indtyder til. Nej, jeg tænkte bare, om Dr. Nielsen havde været inde over. Du skal overhovedet ikke antyde noget som helst, at jeg har en doktor, der hedder Nielsen. Jeg har en doktor, der hedder Manneke. Dr. Manneke. Ja, tænker bare på den der... Ja, jeg ved godt, hvad du tænker lille, på. En lille bitter, måske, du har. Ved du hvad? Måske er det dig, der er bitter. Arne bitter! Nej, det er jeg nu ikke. Arven efter Arne bitter! Ja, der fik du mig, altså... Men jeg har nu ikke drukket en bitter. Det er slet ikke det, jeg vil tale om. Der er altså nogle drillnisser herinde, der går overgevind. Og jeg ved ikke, hvem det er. Men nogen har tapet hele Han Højers computer ind i brun tape. Og jeg synes ikke, at det er noget, der hører og bør sig her, når han skal sidde og lave lønsedler og tilbagebetale udlæg og det ene og det andet. Det er faktisk en vigtig post. Ja. Så derfor, så synes jeg faktisk... Enig, men, Ved du hvad? Nej. Da hun skulle tage alle de her tapestykker af sit tastatur på computeren, for det havde de gerningsmændene nemlig ikke undladt at tabe ind, så røg alle bogstaverne af de små knapper, og han højre kan ikke 10-fingersystem. Hun sidder troligt med sine to pegefinger og trykker rundt på alle tasterne. Og hvor skal hun vide fra, hvor ø er, hvis ikke ø står på ø? Nej, men det er også rigtigt. Jamen, det er jo problemet med de her drillenisserier, ikke? Man kan jo godt komme til at gå over stregen. Jeg synes lige, vi skal sætte en dæmper på det. Nå? Hvad mener du? Med drillenisserierne, det synes jeg, vi skal. Jamen, jeg synes, vi skal skrue ned for blusset med det her drill. Det er en arbejdsplads, trods alt. Ja, men skal vi så ikke lige finde ud af, hvilket niveau vi ligger på? Altså, afføringsmiddel. Er det noget, man må give til de andres børn, for eksempel? Ja. Okay, så... Lige netop, når det er uden for arbejdspladsen, synes jeg ikke, at jeg kan se noget problem i det, men det er altså... Fordi det er uden for arbejdspladsen. Jamen, så længe det ikke går ud over arbejdsindsatsen, hvilket det har gjort i Hanne Højers tilfælde. Jamen, nu gik det jo så ud over arbejdsindsatsen på vores redaktion, kan man sige, fordi jeg var nødt til at blive hjemme med to syge børn. Nej, fordi Christoffer var jo... Det blev jo langt han bedre. Han skal da hentes ind og betales osv. Det ved jeg ikke noget om. Nej, men det skal han altså. Jamen, hvordan får han sin løn, hvis han er højere her, og hun ikke kan trykke det ind på computeren? Nej, men det er selvfølgelig også et problem. Det er bare lige for at finde ud af, hvor vi ligger henne. Så altså, hvis vi siger, at afføringsmiddel til børn, det er okay i din verden. Det vil jeg sige klart, det er jeg. Ja. Hvor ligger... Jeg skal bare lige finde på noget. Nu prøver jeg bare lige at finde på noget, som jeg... Det er ikke noget, jeg har gjort, men det er... hvor ligger... kløpulver, for eksempel. Vil det være noget, man vil kunne bruge? Langt over støjen.
Er det overstregen? Det vil jeg klart sige er langt overstregen, medmindre det er noget, du putter i en eller anden form for IED, som man kan lægge ind i en postkasse, og derfor bliver springer, når man tømmer sin postkasse, når man kommer hjem fra arbejde. Eller man, man måske hjem fra arbejde. Og lægger det i, i ens kamel-uls sutter. Okay, så hvis det er noget, der sker så man tog udenfor, altså... man har fået fnat på fusserne. Se, det er jo morsomt, men når man er kommet hjem, okay. Det er det, der er det springende punkt. Ja, okay, jamen det er fint. Så det vil sige, hvis det sker uden for arbejdstiden? Fint. Okay, jamen så... Men vi kan ikke gå og sabotere hinandens arbejdsredskaber og arbejdsstationer. Vi kan ikke sabotere hinandens arbejdsstationer. Nej. Det er helligt. Ja, men det er... Okay, jeg hører, og så vil jeg sige, så noget mere slå æg ud over en frugttallerken. Nej, det er også for meget. Slå æg ud af en frugttallerken? Ja, der var du her ikke. Hvad var det? Jamen, Søren Hugger havde en tallerken, hvor både der var en meget, meget moden pære, og også en fin banan. Og nogen havde der Søren... Jamen, jeg kan slet ikke få det over mine læber. Da Søren Hugger var forladt tallerkenen, og slået æg ud over tallerkenen. Altså, hvad ligner det? Hvorfor? Fordi det var sjovt. Det er overhovedet ikke morsomt, Sissel. Var det lidt sidst, der gjorde det? Jamen, hvad er det for noget at gå rundt og slå æg ud over ting og sager? Nej, det er altså for banalt. Det er jo madspild. Det synes jeg ikke er okay. Det handler om, at man ikke vanærer os og krænker en arbejdsstation. Og det er jo så frokosten. Men det er jo... Nej, for det var jo en frugttallerken, han havde bragt op til sin arbejdsstation. Nå, så hvis det var sket nede i kantinen, så... Nå, det er en gråzone. Det er jo altså lidt svært at lave drille det så. Brug din sund fornuft. Jo, men det er bare fordi... Brug din sund fornuft. Det virker... Hvis du har et nogenlunde normalt moralsk kompas, så behøver du slet ikke at være bekymret for, hvad du kan blive klandret for at have gjort din drillenisselej. Eller hvad du ikke kan blive klandret for at have gjort din drillenisselej, hverken nu eller om 40 år. Det er bare, fordi det virker lidt, som om vi kører efter dit moralske... Jamen, det er typisk. Det er alle de her mennesker, som ikke har noget moralsk kompas, og ikke ved, hvad der er til, eller hvordan man interagerer med andre mennesker, der vader rundt på folks grænser, jogger i spinaten og krænker andres arbejdsstation. Det lyder bare, som om det er dit moralske kompas, vi kører efter. Og det jeg stiller lidt spørgsmålstegn ved, om det er egentlig... Hvis det er mig, det går ud over, så er det jo mit moralske kompas, der er toneangivende og retningsgivende. For hvad der kan betragtes som en krænkelse, og hvad der ikke kan betragtes som en krænkelse af arbejdsstationen. Er det forstået? Ja. Du skal jo ikke komme og fortælle mig, hvordan jeg føler, når du krænker min arbejdsstation, vel? Nej. Er det forstået? Ja, det er 100% forstået. Men hvad med, at du bare spiller efter de regler, der er udsukket? Jamen, hvad så med mine børn, når de pludselig får afføringsmidler af en eller anden... Arbejder dine børn på den her radiostation? Nå! Men hvorfor bringer du dem så overhovedet i et professionelt rum, jamen, hvor der bliver krænket en arbejdsstation? Jeg arbejder jo her på den her arbejdsplads. Ja, det er nemlig lige præcis mig, derfor, der at du burde vide. Fordi jeg kan ikke komme på arbejde, når mine børn er syge. Jamen, er du, når du er syg derhjemme og ikke kan komme på arbejde, er du så på arbejdspladsen? Nej, derfor foregår krænkelsen ikke her. Og hvad du går og laver rundt i din fritid, er krænkelser til højre og venstre. Okay, det rager som sådan ikke mig. Men når vi er i en professionel situation... uden for arbejdstiden, hvis jeg skyder dig lige i hovedet uden for arbejdstiden, når du kan komme på arbejde... Er det en trussel? Skal det forstås som en trussel? Nej, det er ikke en trussel. Fordi du er fysisk overlegen og kan komme og skyde mig, når du vil. Du er da også fysisk overlegen, hvis du har en pistol. Hvad har det overhovedet med våben at gøre? Altså, jeg siger bare, hvis jeg skyder dig i hovedet uden for arbejdstiden, og du ikke kan komme på arbejde næste år, så er det sådan... Og hvad der ikke er tilladt rent moralsk og etisk på en arbejdsplads, og hvordan man ikke krænker andres arbejdsstation. Og hvis Søren Hugger føler det som en krænkelse, at nogen har slået et æg ud over hans frugttallerken, så er det en krænkelse for Søren Hugger. Okay, og hvad så, hvis man udsætter andres børn for livsfare? Livsfare? Diarré har da aldrig slået nogen ihjel. I hvert fald ikke i den... Det var sgu da ved at skide sig halvt ihjel. Skide sig halvt ihjel. Jamen, så får de vel et dræn eller drop, hvis det ikke går helt galt, ikke? Det er jo ikke, fordi de ligger ude i Gobiørkenen helt som nogle indtørrede rosiner, vel? Nej, jeg siger bare, det er meget svært at hit redde dit moralske kompas. Hvis du gerne vil se indtørrede mennesker og vide, hvordan folk med rigtig diarré, så synes jeg, du enten skulle tage og læse Kim Leine eller Primo Levi og høre, hvordan det er at tyfus i en koncentrationslejr. For sådan tror jeg faktisk ikke, det er. Nej, selvfølgelig ikke. Prøver du at sidde og relativisere det her i forhold til holocaust? Nej, det gør jeg da i hvert fald ikke. Jeg er da godt klar over, at det bare er nogle børn.
Det kan bare ikke være rigtigt, at vi overhovedet har behov for at have den her diskussion. Nej, men det er fint, men måske vi skulle have udstukket nogle retningslinjer. Jamen altså, udstukket nogle retningslinjer, det er almindelig opførsel blandt andre mennesker, at man ikke krænker nogens arbejdsstation på en arbejdsplads. Ja, sådan det er bare... Okay, det var jeg så ikke helt klar over. Nå, det var du ikke klar over. Nej, fordi jamen, det er altså, jo helt ærlig, en drillenisseleg, der foregår på en arbejdsplads. En drillenisseleg, ja. En drillenisseleg, lige præcis, ikke en eller anden syg krænkelseslej. Krænkelseslej? Men jeg forstår slet ikke, men det kan bare ikke være rigtigt, at jeg skal sidde her og forklare dig, når voksen menneske, hvor grænsen går. Det kan simpelthen ikke være sådan en rigtighed. Det er de, jeg er målløs. Jeg er dybt målløs. Ja, ja, ja. Jamen, det er der ked af. Og nu bringer du sikkert et eller andet på banen med, jamen, hvad så med muslimerne? Hvorfor tager du ikke dem i forsvar? Og hvordan de går og laver vittigheder med hinanden, hvor de sælger ild til aviser, og slår hinanden i hovedet i en barberstol, eller hvad ved jeg, et eller andet. Men det har intet med det her at gøre. Selvfølgelig er det da også slemt, at nogens grænser bliver trådt på i Libanon og i andre steder, hvor man synes, det er sjovt at kaste en mursten i ansigtet på et andet menneske, eller tage en ild til deres avis, eller sprøjte benzin på dem, eller hvad ved jeg. Skulle det være en særlig form for humor, som muslimer... Se, nu negligerer du det igen. Ja, det skulle det faktisk være. Ja, det er jo simpelthen så racistisk. Det på banen. Så det eneste, det muslimer kan grine af, det er, hvis nogen får en mursten i hovedet, er det du siger? Er det forstået? En drillenisse bevægelse? Det er en leg. Bare en stille og rolig leg, vi har gang. Ja, det hele er bare en leg. Der er jo ikke noget alvorligt i det, vel? Ikke noget som helst. Fint, du. Det er godt. Jeg tror godt, jeg ved, hvor vi er henne. Altså, hvem er det, du har været ude med i går? Måns Ebro. Skal jeg da love for, at han har sat noget i gang? Sat noget i gang, for jeg er ikke i stand til at tænke selvstændigt. Jo, det er du da i hvert fald. Det er bare... Fint nok. Nu er der skidegod fredagsstemning, ikke? Ja, det er faktisk skyld. Nej, men det er faktisk fredag. Altså, ærligt talt, lidt provokerende. Du tager aldrig nogensinde hensyn til, at det er fredag siger, en gang om ugen. Må man gøre det? Den ene gang om ugen, hvor der lige skal være lidt god fredagsstemning. Hvad med bare at gøre det uden at spørge for en gang skyld? Hvad skal jeg spørge om? Lad være med hele tiden at spørge. Det tager faktisk lidt af lejen af. Jeg er jo ikke din mor, vel? Hvad med, du tager lidt initiativ og prøver at gøre den her leg lidt pigerne og lidt spændende, i stedet for hele tiden at sidde og spørge, hvad du må og hvad du ikke må? Ja, og så prøv lige at tænke om, hvad man må og hvad man ikke må, ikke? Det kan du vel sige dig selv. Okay, fint nok. Jeg har faktisk gjort mit til, at den her leg, den bliver pigerne og spændende. Og jeg kan godt love dig for, at jeg har noget planlagt, eller Sumsa har noget planlagt, som virkelig kommer til at sætte dig ud over kanten. Jamen, jeg vil ikke høre, du skal slet ikke fortælle mig om det. Men hvis det krænker mig, så kan jeg godt fortælle dig. Så pærner det simpelthen ikke. Jamen, det kommer ikke til at krænke dig, hvis det er noget... du opdager... Ja, hvis du ikke hører om det, hvorfor skal vi sidde og diskutere det sådan? Hvad med at prøve at være lidt eksperimenterende og lidt pigerne, hva'? Ja, du kan også tale det hele ihjel. Nå, vi kører. Ja. Og nu, live fra Radio 24. Ja tak, Kirsten. Nå, men skidegod fredagsstemning, hva'? Ja, kan vi nu lige prøve at få stemningen vendt? Det eneste, jeg beder dig om, det er at prøve at regne ud, hvor grænserne går, og så prøve at lade være med at snakke om, hvor grænserne går. Kan vi prøve det? Kan du prøve at tage noget initiativ og prøve udforske grænserne lidt, uden at træde over dem, hva'? Gider du det? Ja, selvfølgelig. Nå, tak. Det er jo altså ærligt talt ikke for meget at forlange, vel? Han er bange for, at jeg vil tale om finanslovsforhandlingerne. Jamen sagde du ikke, at det ikke handler om noget? Hvad nu? Jeg siger jo altid kobra. Du siger kobra? Altid kobra, det siger jeg altid. Sveriges førende kunstmagasin. Nå, kobra. Ja, jeg ved. Okay. Jo. Vågen av unga kvinnor som fotograferar sig själva och varandra syns plötsligt mer än någonsin. Efter århundraden av den... Du förslår slet inte vad det är. Ja, Monique. Det er jo Parisha. Hun er en rigtig perker, som tager rundt i hele Skandinavien og undersøger kunst. Hun er sådan en form for... Ja, ikke kvindelig, Adrian. Det er et forkert billede. Hun undersøger og sådan kunsten, Adrian, hvis han var en... hvis han havde en vulva og var dum. Giver det mening? Hvis Adrian var dum og havde en vulva, sådan, og var fra et eller andet land. Libanon eller sådan et eller andet.
Men her, ja. Det, der, det her afsted er hun på det danske kunstakademi. Fotografera unga tjejer för mer än ett decennium sedan känner idag att utforskandet är mer... Hvad går du ud på? Der er forberedelser. Se her, se her. Der er forberedelser. Se, der er Nyhavn! Det er sådan, man kan se, det er Danmark. De er taget til Danmark? Nå. Ja, kunstakademiet ligger jo lige herinde. Ja, ja, når de er derinde og... lige over for, lige over for Nyhavn 17, der går du over. Det, Jo, jo. De skal lave en installation, eller hvad? Okay, Kirsten. Se her. Åter till Köpenhamn. Här pågår de sista förberedelserna för den inre selfien. Den inre selfien. Det är alltså spännande. Because I have my period on the first day, so it might get a little bloody, so I thought. Varför sitter du och laver ansiktsträckningar till det? Det gör det inte. Jag kniper ögonen samman för att jag sitter långt bort från skärmen, okej? Okay? Så det är inte för att du syns att menstruation är olägert? Nej, det gör det inte. The main tool that we're going to use to like insert in the vagina and open up so we can... Det är ett spekulum. Look, then we have the hand mirror so we can see what's happening. And because, you know, det handler simpelthen om at tage et billede med sin telefon, et såkaldt selfie-portræt, ja. Men okay. Af ens livmor, altså. Det er det hotteste. Nå, så, okay. Så lyser man med en lommelygte ned på spejlet, og så tager man et billede gennem et spekulum. Er det noget, man ser nu, eller hvad? So I know what's gonna happen. I think, to me, it was more like, oh, this looks like, because it kind of looks like the head of a penis. Like the round thing, really? You know, because it's like, whoop, and then there's a little hole, and it's like... Yeah, but it's once on like a radio show where we talked about like the cervix, and then the host, which was male, he said... It looks like a monster. It looks like an alien. Okay. Yeah, very inappropriate. Meget upassende. Ja, det må man. Someone should tell him. Se, der siger hun det. Og det er verden, og hun siger så, det skal han. Det skulle han lige tænke over, for det er der, han kommer fra. Jamen, hvad er det også for en verden? Ja, ikke sandt. Jo. Ja, ikke sandt. So like, having access to this very vital part of your body can be a really big experience. So nu gør det der, eller hvad? Skal man se det? Ja, ja, nu ser du det. Kig nu, kig på skærmen. Jamen, jeg kigger. Ja, det er meget normalt. Det er jo selvfølgelig, at der er blod. Nå, okay. Jamen, det er da fint. I'm so happy to see this. Det er da spændende i hvert fald, ikke? Hvad der? Altså, nu kommer blodet ud der. Ja. No, but it's still, you can still see it. Ja, det er det. I don't know why I reacted with like extreme happiness. Man bliver ekstremt glad. Jeg bliver også meget glad. Man bliver ekstremt glad, at jeg tager et billede af sin livmor. Okay, altså. Det er meget naturligt. Og... Så kan man smile til hinanden. Ja. Titte til hinanden. Nej, ja. Nu så skal lys på der, i hvert fald. There's a lot of pieces to be put in this. Så, ja, men man er jo ikke vant til at se den. Maybe now. På den, der. Den sidder jo lige derinde. Ja, ja, helt normalt. Yeah. Der kan se der. Nu bløder det ud. Det er vigtigt, at man siger sådan, woo! Det er en del af oplevelsen. Ja, men også, at det er fedt, at man sådan hujer sin egen livmorhals. Del oplevelsen sammen, ikke? Er også godt. Det hele er faktisk godt. Ja. Nå, ja. Sådan der. Ej, hvor var det bare. Og det kan man... De kan noget, de unge kvinder. Det kan de altså. Jamen, det er super. Men det er vigtigt sådan noget, at det bliver sat fokus på det, ikke? Jo. Synes jeg. Jo, bestemt. Mere fokus på... Og Alexander Forså. Ja. Vi må lige ringe til ham. Men skal vi så sige, at Lars Lykke... Jamen, vi går i gang nu. Vi går bestemt i gang nu. Sissel, ring lige op til bunderøven, Allan. Ja, det gør jeg. Ra! Brr. Har du op til ham? Hallo. Kom nu, Allan. Hallo. Hallo, Allan. Goddag, Allan. Det er godt, du er her. Vi skal lige lave... Vi har aben, Allan. Og du er jo bunderøven, Allan. Og ikke speaker, Allan. Ikke også? Ja. Og vi vil gerne frabede os, at Nalla kommer ind over her nu. Det er en arbejdssituation. Og vi vil helst ikke have krænket vores arbejdsstation. Lad være med at bringe Drillingselein ind her, fordi han forstår det ikke. Det er ikke noget, Allan. Allan, kan du prøve... Man skal ikke tage noget i næring af
fra de hallene derinde. Nu har jeg fundet på en sjov ting, vi kan lave i dag. Ja. Hvad med, vi tager et indre selfie? Hvad er det? Jamen altså, nu går jeg hernede i min håndtaske, ikke? Ja, jeg har faktisk forberedt det. Nu tager jeg gas på jer. Hvad for noget? Hvad er det, der foregår? Og her har I... Nej. Hvad er det? Mit gamle støvede spekulum. Og i den forbindelse, ja, jeg har taget nederdel på, og som I ser, så har jeg intet under. Må vi lige... Ja, nu kan jeg jo lige se det, fordi jeg ser jo her over telefonen, så... Lige et øjeblik, Allan, lige et øjeblik. Hvad er der? Det har vi da ikke afsøgt, det her. Det er det mest moderne, der foregår lige nu i den danske kunstverden. Jeg vil tænke, at jeg vil køre noget ind over det. Du sagde dig selv, du synes, det var spændende at se. Men har du ikke haft den der nede i tasken? Hvis du holder lommelygten, så skal jeg nok holde spejlet. Men jeg spørger bare, har du ikke haft den der nede i tasken? Jo, jeg har haft den nede i tasken. Men jeg har jo haft den med herinde, ikke sant? Men hvor skal den hen nu? Ja, hallo. Hvor tror du, den skal hen? Ja, det ved jeg da ikke. Allan, du er ikke bunderøvet lige nu. Jamen, Den skal op i min vulva. Er det ikke bedre at gøre det uden for arbejdstiden, så? Nej, for det er jo arbejdstid, det her. Skal den op i din mulvar? Det er rigtigt nok, men... Allan, den skal op i min vulva. Okay, ja. Ikke op i min mulvar, jeg har ikke sådan en. Det er bare... Det kan godt være, det bliver lidt grænseoverskridende. Ja, nu, du siger jo selv, det er så spændende. Jamen, det, jeg synes, det er et rigtig spændende projekt. Det er spændende men, at kigge op, hvor mænd kommer fra, ikke sådan? Jo. Men jeg ser bare uden for arbejdstiden... Så spil med. Kom herover. Du holder lommeløb. Hvis vi lige skal... Nej, det tænker jeg kunne være ædersjov, når vi lige... Nej, men vi gør det ikke rigtigt, vel? Jo. Nej. Se her. Går du lige ned på knæ her? Skal jeg derned nu? Ja, kom så. Ej, det mener du simpelthen ikke. Jeg har undskyld, men... Har du ikke en telefon, du kan tage et billede på? Jo. Lige der. Jeg dykker så ned her. Det er iskoldt. Allan, jeg er i gang med at indføre et spekulum i min vulva. Nej, for søren var det spændende hernede. Han synes, det... Nej, hvor er det spændende. Tror jeg, det jeg skal lige have det mast ud. Jamen, nej. Gå, Kirsten! Tager du billedet? Nej, 2 sekunder, jeg skal lige... Jeg tager bare billedet nu. Ja, tager du billedet nu. Altså, hvad er det, der sker? Hvad kan man se? Vi er i gang med at tage et indre selfie, Allan. Det handler om, at kvinder og nu om dage har så stor skam tilknyttet med deres vulva. Det er vigtigt, at vi som foregangspersoner viser, hvordan vores livmoral ser ud. For det interesserer alderen værd. Ja, der er ikke noget skams over hernede. Det ser helt naturligt ud. Der er intet skams over mellem benene på en kvinde. Må jeg komme op nu, Kirsten? Det hele skal frem i lyset. Kirsten, må jeg komme op nu? Ja, kom du bare ud. Jeg er ud op. Jeg har ikke været deroppe. Det er sådan et sted, du selv kommer fra, kammerat. Ja. Nå. For søren. Hvad? Det var en... Er det ikke spændende at se op på en livmoderhals, der ikke er der? Jeg har fået foretaget en hysterektomi, så det er bare et stort gabende hul. Altså, jeg ved ikke helt, hvad der foregår, men altså... Hvad er det for noget musik? Nu kommer det igen. Hvad sker der? Optager vi, eller hvad? Du skulle have set dig selv i hovedet. Hvad? Jeg kan ikke... Lige et øjeblik, Allan. Hvad er det, der foregår her? Vi slutter lige programmet først. Det var alt for, vi har appen i denne omgang. Hvad fanden sker der? Jeg tror, du synes, det var så spændende at kigge op i skeden på kvinder. Jamen, det gør jeg da også, altså hvis jeg har fået lov. Og jeg fik jo lov, så det var da ikke noget galt. Nå, men hvad er så problemet? Jamen, ikke noget problem. Nå? Tror du, jeg synes, det er ulækkert, eller hvad? Nej, det tror jeg da overhovedet ikke. For du synes jo, det er så så interessant. Hvad der foregår op i skeden på kvinder? Satan i helvede, hvor det kører. Hvad er der, der foregår hernede? Har jeg fået fnat igen, eller hvad? Det ved jeg da ikke. Jeg kunne ikke se noget. Er du klar over, hvor besværligt det er at komme af med fnat? Nej. Jeg så ikke noget, da jeg var der. Det var meget hård, men altså... Det er jo helt normalt for en kvinde... Hvad er det her for noget? Hvad er den her voldsomme kløe? Man kan da ikke få svamp så hurtigt. Hvad nu det? Hvad skal det betyde?
Ja, men jeg sagde jo, at vi skulle have optaget det her ud. Har du givet mig svamp? Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Men jeg foreslog, at vi optog det her, vi har aben, efter endt arbejdstid. Og der bliver grænserne altså lidt flydende. Men der er kløpulver i din taske. Ja, jeg ved godt, det er teknisk set er i 24-7 arbejdstid, men man kan også sige, vi er jo også i et regi, som ligger uden for Radio 24-7. Jeg tror faktisk, at jeg har oplevet nu den største krænkelse af min arbejdsstation, jeg nogensinde har været vidne til. Satire, der kan man jo pege af magthaverne og sige hov, hov, ikke? Og det har jeg gjort her, helt klart. Og det er altså derfor, at der nu er tid til... det er tid til helt hen i vejret. Gud bevarer Danmark. Julirepublikken, 1. december. Det er en historisk dag i dag for indbyggerne i hele det danske kongerige. Og det er ikke mindst en historisk dag for den danske kongefamilie. I dag går vælgerne til stemmeurnerne for at beslutte, om verdens ældste monarki skal overgå til republik. Hej, mor. Hvad er det, du syr? Ja, det er en messehal til Roskilde Domkirke. Men har de jo hovedet plads til mere af dit syrløg? Ja, altid plads til mere mors kunst. Må I spørge om noget? Hvad hvis nu danskerne stemmer nej til os? Så dumme er danskerne der ikke. Nej, danskerne, de elsker os. Se nu det her, der kommer lille Christian. Hej, lille skat. Far, mor, du er jo verdens bedste dronning, så kan du ikke sige til nissen, at mig og de andre vil have sejr gav vores julesokker? Åh, det kan du da tro, jeg vil. Hvad siger grandmor? Åh, min skat. Yes, hello. Ja, er det hos Pex? Det er Mary. Ja, jeg vil gerne bestille 4 kilo af juletiden. Ja. Ja, det er meget fint. Hun ringer tilbage. Tak. Mange tak, ja. Det er fint. Det er ret sjovt. Margrethe, ærligt talt, er der overhovedet nogen i den her familie, der drikker den julete? Ok, jo. Min farfar drak jo julete, og jeg tager da også gerne en lille kop første juledag. Hvis først du giver køb på traditionerne, så giver du jo køb på alt det, der binder os sammen. Historien, fortiden og minderne. Og så er vi stadig på. Mary, Sissel, der er en lille nisse, der har været her, tror jeg, har gjort vrøvl i bånd. I båndet. Nu skal vi selvfølgelig have det rigtige satire. Ja. Inden for de næste minutter er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med. Sissel, hvad foregår her? Ikke. Er der noget galt i det, der foregår? Men det var bare lige Lassis, der lige var inde i Dalappen. Hvad har drillenissen Lassis gjort? Hun har fundet DR's julekalender. Nå. Ja, det var da meget sjovt. Ja. Men jeg håber, du forstår, at det dur jo ikke, at det, når det er noget, vi sender ud, Sissel. Men det er sjovt. Altså, det er rigtig sjovt. Og måske er det også meget sjovt. Jeg tænkte, det var sådan en lille gave. Undskyld, jeg afbrød. En lille... Tak. Tak for en lille gave. Måske er det meget sjovt, tænker jeg, at lytterne på den måde bliver inddraget i drillenisserierne. Nej, det virker bare som en rodebutik, men skide sjov rodebutik. Det synes jeg faktisk ikke. Hvor mange afsnit er det sidst? Alle 8. Er der 8 afsnit? Mm, de er nødt kun at lave 8. Nå. Mm. Vi kan da godt lige høre det. Kan man komme til at høre det? Det er da rigtig sjovt. Mm. Skal jeg spille nogen før? Ja. Gud bevarer Danmark. Selv du springer rundt. Vil du ikke være venlig at ringe til Tine Smedegaard? Ja, det kan du tro. Nej. Nu er det tid til senderen talt. Vil du lige have noget mod at sætte den på play imens? Velkommen til DR. Vent lige et øjeblik. Jamen, vi er nødt til at vide, hvordan det ender. Tast 2.
2. For nyhedsområdet, tast 3. For English, press 4. 9. For omstillingen direkte, det er 9, vi skal trykke. Hvor har du fået den fra, Signe? Det er fordi, Lassis var måske inviteret til julefrokost i fredags. I Danmark, det er byen. No. Ah. Og hvem har du fået det så? Du måske bare lige Lassis selv, der lige gik. Nå ja, Lassis, men hvem? Goddag, og du taler med Kirsten Birgit Schøtzgritz Hørsholm. Tak for jeres kulturdirektør, Tine Smedegaard. Lige et øjeblik, det er om. Ja, tak. Men ved du, hvem Lissis kilde er? Shh. Det er ikke det, der handler om. Det er da meget spændende. Det er måske bare lige Lissis selv, der lige fik adgang. Ja. Som ikke er ked. Min lille hacker. Velkommen til telefonsvaren. Nå. Indtal en meddelelse efter klartonen. Jamen, du er da freelance. Ja da, men derfor kan jeg da godt komme med alligevel. Nå, det var jeg klar over. Jeg vidste ikke, du var freelancer. Men det er først langt 5:30, Anden. Ja, men altså, jeg kan da bare vente herinde indtil da. Jamen, det er jo fint, og så kan vi også lige følges, jo. Vi skal jo optage, vi har æben, du der. Vi kan ikke følges, for vi skal begge to hjem inden. Jeg tager bare med. Det skal du slet ikke tænke på. Intet problem. Jeg har sat hele eftermiddagen. Vil du med op og have børn? Det lyder da meget hyggeligt. Nej, jeg tænkte, kunne tage kisten med. Jeg skal hjem og bade mig. Jeg skal hjem i et styrtebad. Jamen, det er ikke noget problem. Nej, for dig. Som belur. Men hvad med mig? Jeg belur, ja. Skal vi nu ikke bare glæde os over, at Allan er her, så vi kan optage, vi har Aben med bunderøven? Jo, men det er fint. Ja, det var derfor, at Sissel skulle gå. Det var fordi, at det er en lang historie. Men... Nå, lige et øjeblik, Allan. Ja, der må jeg altså lige. Det er Kirsten Birgit. Er det det? Det her, det er betjent Samuelsen. Hvad? Nu er jeg meget træt af... Ja, hallo? Bevis lige en gang, at det her, det ikke er en bondet optagelse. Hvordan? Ja. Skal jeg gøre det? Nå, jamen nu har han svaret på det. Det kan ikke være en bondet. Hvad? Han har lige... jeg forstår simpelthen ikke det her. No. Jeg er efterhånden meget træt af jeres afvigen. Okay. Så jeg vil... I har ikke betalt bøderne. I har ikke vil opgive jeres adresse, så jeg har ikke kunnet finde det. Vi har hemmelig adresse? Ja, det var fodlænken, jeg skulle give jer på. Ja, jo. Nu er vi simpelthen nødt til at gå videre til næste skridt, som er, I kommer på politistationen og giver jeres fingeraftryk og jeres DNA. Ja, du må undskylde, herre betjent Samuelsen. Vi er en lille smule forvirret lige nu. Hvilken station er det, vi skal komme ned til? Eller hvem er Rupert? Den, der er tættest på. Ja, men hvad er det, Station City, eller hvad? Det kunne det være. Men er du der? Nå, men hvad skal vi egentlig have spist der? Ja. Hvad er så det, der suser i baggrunden? Ja, altså lige nu er jeg på en S-togstation, der jeg står og holder øje med folk, der går ind i toget. Hvorfor gør du det? Hvad er det her for noget? Hvem er du? Må jeg have lov til at få en forklaring? Du er tydeligvis ikke en rigtig betjent. Det tror jeg nok, jeg er. Altså, der er en regel... Du kan komme herind og vise dig, og så kan vi se dit politi-identifikation. Ja. Jamen altså, det må jeg jo gøre så. Ja. Men jeg tager nogle betjente med så. Okay, jamen det er helt fint. Altså, hvad hedder du for eksempel til fornavn, herr betjent Samuelsen? B. B. Børge Samuelsen. Hvad hedder du måske til fornavn? Jamen, det ved du vel. Ja, det gør jeg da. Hvorfor spørger du så? Altså, hvad er det her for noget gæk? Hvad er det for noget heksekunst? Det er simpelthen for mærkeligt, det her.
I kan afvente besøg. Jamen, vi vil glæde os til at se, hvornår du kommer. En øjeblik. Hvad? Altså, hvad er det for noget, Allan? Hvad er det for noget heksekunst? Er det Nalla, der er på spil? Hvad? Er det Nalla, der er på spil? Hvorfor spørger du om det? Hvordan gjorde du det der? Hvordan gjorde hvad? Betjent Samuelsen? Ja. Vi er blevet ringet af den mest opkaldt, af den mest elendige drillenisse. Okay. Nå. Betjent Samuelsen, det siger der ikke noget? Nej. Det siger man da uden til. Måske det lige... Det er jo betjent, så skal man jo gøre, hvad han siger. Ja, det siger han jo også. Har I han ringet flere gange, og I har ikke gjort, hvad han har sagt? Nej, det har vi ikke, Allan, fordi det er dig. Ja, det er vel dig, der ringer? Ja, det er det i hvert fald ikke. Jeg ved ikke, hvordan du har lavet det der. Hvordan kan jeg sidder herinde nu? Jamen, jeg spurgte også, om det var et bånd. Og det svarede han på. Så har du simpelthen vidst, at jeg vil spørge, om det var et bånd som det første. Så begasser vi taler med en mand, der sidder med en lakridspibe i mundvinen. Og tror, det er en majspibe. Ja, okay. Vent lidt. Okay. Det er lidt ligesom den der julekalender. Julerepublikken. Først så synes jeg, det var enormt sjov. Det gjorde du ikke. Så kunne jeg godt se, at der var nogle kritikpunkter. Jeg kunne mærke, der var noget ved det. Og så kom jeg ned i den, og kom op igen, og fandt ud af, hvor sjov den egentlig var. Måske det er lidt ligesom med Allan og drillenisselejen. Altså, det forklarer jo ikke, at Allan er i stand til at bryde metafysikkens regler. Nej. Eller at spille efter metafysikkens regler og bryde fysikkens regler. Det er jeg helt enig med dig i. Okay, men altså, nu kommer der betjente herinde, eller hvad? Nej, det gør der da ikke. Kan du vel høre, hvor ubehjælpsom der taler om telefonfis? Men i verden er det så meget mystisk. Ja, jeg ved det da ikke. Nå, vi tager lige en nyhed eller to. Nå, du synes ikke, stemmen virker bekendt, eller hvad? Så tager vi stemmen virker bekendt. Nyhed, virker overhovedet ikke bekendt. Virker stemmen ikke bekendt? Det lyder nøjagtigt ligesom dig. Det lyder overhovedet ikke som mig. Altså, det er jo som arbejde. Goddag, Veronica Katinka. Det er jo som arbejde på en togstation, det er. Du tager ikke telefonen, når jeg ringer til dig. Oh my... Der er gået en måned. Godt! Det er vi hurtigt kan tænke. Ja. Har vi nogen kort på hånden? Altså, da jeg så den Heidi Auge-CD i stedet for min kylling, der vidste jeg. Der er ikke noget. Der er ikke noget at komme efter. Det var jo Sissel, der havde den optagelse. Og hun har åbenbart vist. Men hvorfor? Hvorfor? Hun må jo have den optagelse. Er vi ikke enige om det? Ring lige til hende. Ja. Ring lige til hende. Ja. Hvad fanden vil du? Hvad fanden er det for noget? Hvad? Smid den ud, vel? Hun har den jo. Så måske hvis vi gør det der med at tage op i Sverige. Og så tage op i sag. Ja, og torturere hende. Stop nu med det der. Hej, du har ringet til drillenissen ved SIF. Du kan bare lægge en besked, når du har lyst. Det er Heidi Hauge. I helvede, hun... Hvad? Hun vasker det rundt i ansigtet på os. Fuck dig, Sissel! Altså... Er du klar over det? Er du klar over, at det er min holdning til dig? Altså, ligger den overhovedet besked nu? Nej, altså, det, jeg tror, vi er nødt til at vente, hvis du skal lægge besked. Au! Bare vent til Heidi Auge er færdig. Jeg kan godt sige dig, så kommer der en bred side. Nu gør det heller ikke meget længere, det nummer var. Nå, er vi ikke enige om, at det er at gå lidt langt i en drillenisseleg og få sin kollega fyret? Altså, det... Jamen, hvornår siger hun, så har det hele bare været for sjov? Men vi har lige skrevet under på en opsigelseskontrakt, så er det jo for sent. Hvad fanden biler du dig ind, Sissel? Lægger en besked nu. Var det en bip-tone, eller var det Heidi Auge? Det var en bip-tone. Vi vil godt have lov til... Vi vil godt have lov til at invitere dig op i Sverige. Nej, det er ikke det. Det er den eneste mulighed. Shit.
Vi glæder os meget til julefrokosten, Sissel. Vi håber meget, du vil komme. Det er Dalgas Boulevard 48. Du har jo været der før. Og det er fredag kl. 12. Kan du komme? Der har jeg et sjovt spil, vi skal spille. Det skal nok blive godt. Det bliver hyggeligt. Og ja, selvfølgelig. Sådan gør vi det. Og det var så fredag kl. 12. Dalgas Boulevard 48. For at gøre det lidt realistisk. Hvad med, at du tager noget smørbrød med? Hvis du vil være venlig at tage noget smørbrød med i dit samskudskild, og så sørger jeg for underholdning. Kutubuki. Og ja, det er godt. Hej. Godt måde, Rasmus. Så planen er at spille et spil med hende? Ikke en hvilket som helst spil. Kutubuki. Hvad er det? Kutubuki. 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 Eller som man siger i Japan. Og Kutubuki. Og hvad skal dødens det? Dødens drukspil. I de masker findes sandheden. Bare vent og se. Så kan vi finde ud af, hvorfor hun gjorde det. Hvorfor gjorde hun det? Jamen, Og i mellemtiden må vi fortsætte, som intet var hent. Ja. Altså, bortset fra, at vi er med fyret. Ja, det er lidt svært, kan man sige, ikke? Det ligger lidt en dæmper på... Altså, under alle omstændigheder, så han. Jeg vil bare... Jamen, det kan være... Der er ikke mig tilbage. Jeg bare gerne vide, hvorfor gjorde hun det. Jamen, det er vel fordi, at hun er gået rogue på den der nisseleg. Går det dig på grund af det? Det er den eneste forklaring. Går det dig på grund af det? Det skulle da ikke på grund af nisseleg. Hun har aldrig kunnet finde ud af, hvor grænserne går. Og apropos, hvor grænserne går. Ja, tak. Det var så... En og næstunk. Hvad så? Hvad er det, der tisset lidt i julehatten? Ja, det en og næstunk. Nej, alt er som det plejer. Jeg søger bare nye udfordringer. Hvad? Jeg søger nye udfordringer og masser af spændende ting i pipeline, som du sikkert allerede har hørt fra Michael. Jeg kommer jo, fordi jeg er en og næstunk. Jeg ved ikke... En er næstunk. René, prøv at høre, vi er lidt nede i kuldkælderen, fordi vi faktisk lige er blevet... vi søger nye udfordringer. Ja, fordi vi har besluttet os for at søge nye udfordringer. Det er jule... det er jule... Der er meget med julenisse på spil. Det er meget sjovt. Jeg siger bare, en er næstunk. Nu husker I måske betjent... Samuelsen. Ja. Kan I huske? Men det er jo ikke... Kan du ikke lade være med at sidde og slå sådan i bordet? Undskyld, jeg har slet ikke regnet ud. Og så prøver jeg at køre noget nisse noget. For mig med, at I hvad? Altså, skal søge nye udfordringer. Jeg tror, jeg var på den mand. Kæft, det er sjovt. Du lyder overhovedet ikke som betjent Samuelsen. Nej, det er da fordi, jeg er i stand til at... lave stemmer. Ikke? Det har været skide sjovt. Nej, men altså, nye udfordringer. Men okay, lad os spille med på den her lidt. Så lad os høre. Ja. Så tal som betjent Samuelsen. Okay. Det er da bare det nemmeste i hele verden at tale... Det var dog imponerende, René. Du er de to stemmers mand. Jeg har to til tre stemmer. Vent lige lidt. Gør lige igen. Den her gang skal du sige, det er betjent Samuelsen. Vi vil være venlige at komme til afhøring på Sprogø. Det er betjent Samuelsen. Vil I være venlige at komme til afhøring på Sprogø? Hvor svært kan det være? Okay,
Nå. Ja. Det er sjovt at se. Ja, okay. Ej, der må vi give os. Der må vi sgu give os, Kirsten. Ja, det er fint. Den er jeg altså ikke set komme. Ej, nej, den er, det er meget imponerende. Det er bare, hvem er årets drillenisse? Ja, men det er du. Er ja, det? Jo, det er du. Hold kæft, ja. Så sidder du kraftedeme og kalder mig René Top Simonsen. Velkommen til Rene Linjer med, med René Top Simonsen. Skulle det være en... Nej, vi har spekuleret vildt meget over det her. Vi troede, det var et bånd, som speaker eller havde lavet. Nej, nej, det førte jo aldrig rigtigt som sådan nej, til nej, noget. Nej, men det er jo flot, at du kan lave stemme. Ja, det er meget flot, at du kan lave stemme. Ja, ja. Men altså... Nej. Undskyld, René, ja. Men... ja. Nå, ja. Men den får du så. Der er jo ikke som sådan en præmie eller noget, men, men vi er lidt... Jeg er vel lidt det, vi kalder en julekurv, ikke? Altså, jeg er vel årets drillenæsse, hold kæft. Jeg er slet ikke en af næstung. Jeg slet ikke tænkt det, fordi jeg hedder jo René Fredensborg Knudsen, en af næstung, hvis du vender den om, ikke? Det er mit rigtige navn. Op med humøret. Det er der, altså... Ja, men det er jo frivilligt. Det er jo en, vi har valgt at søge nye udfordringer, så... Helt seriøst. I har valgt at søge nye udfordringer? Ja, nej, du har valgt noget andet. Jeg har valgt at søge nye udfordringer. Du har valgt en Arne Notkin. Ja, men det er jo også en ny, jo, men det er jo også en ny udfordring. Jeg har valgt en Arne Notkin. Nej, jeg har valgt... du har valgt at være mere hands-on. Ja, jeg vil være mere hands-on. Jeg har længe søgt nye udfordringer. Jeg kunne godt tænke mig at prøve kræfter med noget nyt. Ja, altså, nu, det er meget sjovt. Kan vi ikke... Nu lader vi ikke nisser. Nej, nu lader vi ikke nisser nu. Vi er ikke nisser nu, René. Hvis der var nogen, der ligesom skulle have nye udfordringer, så ville jeg vide det jo. Altså, jeg har ikke... Altså, det der... Altså, er det for sjov, eller er det joke? Nej, det er desværre... men jeg overvejer også at gøre det til en forlænget barsel, ikke? Virkelig tage et træk den her gang. Altså, siger I, at I ikke skal... Altså, er I blevet fyret, eller hvad? Nej, vi søger nye fra helvede for stålet. Vi søger nye udfordringer. Jeg søger nye udfordringer, Rasmus vil gerne være mere hands-on. Undskyld, jeg har jo ikke... Jeg har noget spændende i pipeline, kan du ikke fatte det? Jamen, der er vel ingen, altså, kan vi ikke... Men nu på den anden side, så altså, bliver det simpelthen ledig time her. Så vær så. Tak. Nå, men... Hvad? Jamen altså, jeg tænker jo bare... nu er vi jo nået til det tidspunkt, tænker jeg. Må jeg lige blive om en snaps her noget? Ja, så får du en snap, men altså skal vi ikke... Vi er lige i gang med snortoppen, eller? Ja, men altså... Derfor tænker jeg, at vi godt kan spise en kage nu. Ja. Altså, jeg tænkte, sidste år havde jeg jo min brunkager med. Altså, eller min julechips, som man jo kalder dem. Har du brunkager? Nej. De er altså gode. Hvad? Nej. De er tynde som chips, men det er min opfindelse. Nej, det er jo Allan, der finder dem. Det vil jeg nok glemme, der er. Må vi få nogen, eller hvad? Ja, nej. Fordi den her gang har jeg en anden julefavorit med. Nå, og altså, det er Allan, vi er i gang med. Det er vaniljekransen. Ja, men så kom med en vaniljekrans. Ja, men jeg har dem lige her. Vi kan bare spise, mens vi spiller, kan vi? Ja, og jeg skal ikke spise. Min tur skal altså spise på en gang. Hvorfor må jeg ikke spise endnu? Du skal spise. Vi skal alle sammen spise på en gang. Har alle fået en vaniljekrans, så vi kan komme i gang, og det er... Ja. Hvorfor skal vi spise dem samtidig? Hvis jeg tæller ned. Ja, tæl ned, Allan. Jeg har snudt toppen, jo. Det. På nu. Ja. Okay. 3, 2, 1, nu. Åh, for satan, hvad er det her for noget? Hvorfor er det så salt? Det er da ikke en vaniljekrans, det her. Nej, jeg trullede dig. Ej, hvor sjovt. Ja. Er du klar over, Allan? Det er meget hårdt. Hvad en tandoperation koster? Ja, det kommer den på. Hvis det er dine gamle tænder, så koster det vel mere end alle. Sig mig en gang, hvorfor er han efter mig? Jamen. Jeg er da ikke efter dig. Der er en tid og sted til drillenæsseri, og det her er ikke tiden og sted til drillenæsseri. Midt i Kotobuki. Ja, vi er faktisk i gang med at skulle spille et spil her. Nu er det min tur til at dreje. Hvem... Læg nu for salten ud over min æggemad. Ja, er det også dig? Ja, det er måske... Det er jo ikke mig. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvem jeg selv er mere. Ja, hej med dig. Ja, du tror, det er mig. Speaker Allan, gud det er jeg. For pludselig sker der noget virkelig dybt indeni. For drillen blæser som en læser.
kan ikke holde det ind, kan ikke sige nej. Så vær parat, nu driller jeg. Væk med speaker Allan, ja hej hej. Bare vent og se, og frygt mig nu. For nu er jeg snu. Drilleri, drilleri, det er noget, som jeg kan lide. 1, 2, 3, 7 og 60, det er tal, som jeg kan tælle til. Her er jeg med min fantasi. I skal frygte mig nu, for jeg er så snu som en missekat. Der er så mange ting, jeg kan finde på til jul, som at invadere hjem og bare lege skjul. Forsvinde helt og gå i et med et krat og få en mudderplet. Jeg ved snart ikke, hvem jeg selv er. Nala. Jeg driller alle overalt i det her land, og der er ingen, der kan slippe for min nisseleg. Jeg laver juleshow og magisk juleglans. Jeg laver trylledej til falsk vaniljekrans. Geni, altså mig, ikke dem, det er mig, der er geni. Her er jeg, drillenisserne. Pas nu bare på. Det er sjovt, når jeg tager mig selv bagfra. Altså mit navn. Mit navn bagfra. Ja, ja. Jeg har forstået det. Jamen det er da først nu, jeg har forstået det. Jamen altså, så slap dog af det hele taget. Må jeg lige foreslå, vi spiller et andet spil? Nej, vi spiller det her spil, Rasmus. Nej, jamen prøv noget andet, der også godt kan være sjovt. Du er glæde for fuld til at forstå, hvorfor vi skal spille det her spil.